Boys. Velkommen tilbage endnu en uge. Og vi er selvfølgelig tilbage i, at jeg ikke skal sidde i den Arsenal trøje, så jeg er meget glad. Og jeg har også på et lang tid på at tænke over, hvad min nye PB på Twitter skal være. Og hvad det end med at blive? Jeg har ikke fundet ud af det. Nej, heller ikke. Du er ellers besatte, manden, så det kunne jo godt være. Nej, shut the fuck up. Og det var tidligere, jeg sagde F-ordet. Nå, no. YouTube, ikke de monetizers. Men de visninger vi fik sidste uge, så tjener du ikke penge alligevel. Nej, det er faktisk ikke. Hvad skal det for det? Jeg ved det ikke. Også fordi vi sad efterfølgende. Det var faktisk en god podcast. Ja, præcis. Jeg havde også, at vi havde følelsen af, at det blev virkelig godt. Og bare... Hvad er det, fordi vi skrev jobbe i stedet for Lindstrøm? Det ved jeg ikke. Folk er sådan... Hvad, job? Det ved jeg ikke, hvad det er. Det kan ikke sige det. Du skrev jobbe. Jeg skrev Lindstrøm på Spotify. Gjorde du det? Ja. Ja. Og det siger, jeg kom til at udgive den sådan ved midnat. Ja, ja, ja. Det så jeg godt. Men så havde du så også set, at jeg skrev Lindstrøm? Nej, jeg så bare, den var udgivet. Altså, jeg så efter, at den var blevet udgivet tidligere, og så var jeg sådan lidt, oh, okay, nice, check. Jeg overvejede så at ændre titlen efter sådan 2 dage. Sådan til noget med Simba-prisen er fucking til grin. Ja. Eller, fordi jeg kunne godt fornemme på sådan TikTok og YouTube, sådan alle hader Simba-prisen. Ja. Så tænkte jeg lige hoppe på den bølge, det kunne være fucking fedt. Enig. Den synes jeg også, vi skal snakke lidt mere om i dag, fordi nu er der kommet sådan lidt mere. Der kommer meget beef omkring kritik. Det. Men inden det. Okay. Vi bliver nødt til at være lidt seriøse. Okay. Fint nok. Rest in peace til Steve Howell. Jeg troede lige, at det var dit hamster, der var død. Men det var altså ikke. Vi har et, det hedder ikke mit hamster, det samme Cross, ikke bare, det er et menneske. Hvad? Han hedder Kevin. Okay. Jeg havde lige glemt mig noget. Det var helt andet. Nej, nogle gange hedder han Kød, nogle gange hedder Kevin. Men nej, han lever faktisk ret godt. Det gør man. Ja. Jeg er lidt jaloux, fordi Laura har købt ting inde på sin hjemmeside, med sådan alle mulige sådan syge hamster ting. Ja. Og hendes hamster er jo sådan 60 år eller sådan noget efterhånden. Mm. Men det er blevet lavet om til sådan en jungle. Så nu ligner bare, Kevin han bor et mega wack sted. Og jeg var faktisk vildt tilfreds med, hvordan Kevin bor. Hun har fået sådan nogle... Sådan træer-agtige op, hvor den kan gå igennem, og alt muligt fint. Okay. Så det overvejer lidt at købe til Kevin. Ja, du må lige sådan step your game up, det der, Matt. Ja, det er også det, jeg tænker. Det er tid til at flytte. Nå, ja, men rest in peace, Steve peace. Howell. Yeah. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rockstar, get your show on and get play. Ja, okay, vi skal heller ikke copyright strikes. Ja, okay, ja. Så, ja, vildt fred. Ja, wow, det var faktisk virkelig trist. Det var det. Han blev 58 eller sådan noget. Ja, du var ikke engang særlig gammel. Nej. Men det er, hvad der sker, du ikke passer på dig selv. Ja, han havde lidt alkoholsproblemer. Ja, det var noget lever. Hans lever var fucked. Wow. Rolig nu. Don't go there. Hvad? Jeg snakker facts. Han var på hospitalet, Cross. Ved du, hvad de sagde? De gik frem med en ølbog og var sådan, du kan ikke gøre det her. Så var sådan, fuck yeah. Så gik han bare i gang. Og så døde han. Han gik ud med et brag. Men, ja. Han slog rekord på ølbogen, Cross. Så godt, det er det vigtigste. Det er det, det handler om. Can't say much about it. Nå. Ja, altså på programmet i dag, der er selvfølgelig masser af fodbold. Slap nu af, for det transfervindue er selvfølgelig overstået. Og der er noget Champions League, vi skal igennem. Det er rigtigt. Og så er der selvfølgelig noget Premier League. Og der er også bare sådan kommet nogle lidt syge historier frem. True. Ja, og der er vel også teknisk set stadig Bundesliga og Serie A og La Liga. Eller Superliga er det var altså true. Du sagde, der havde været Champions League og noget Premier League. Ja, som er værd at snakke om. Okay. Vi kan også... Ja, vi kunne lige, når vi når til fodbold, bare lige sådan Bellingham, han hygger sig. Det gør han. Selvfølgelig. Men det gør han hver uge. Det kommer vi senere til. Ja. Fordi der er masser, vi skal snakke om. Altså, yes. Vi er jo danskere, så... Gotta do it. Someone are back. Oh, for fuck's sake. Jeg elsker det. Jeg forstår det. Why? Vi er ikke i september. Hvad laver blot deroppe? Hvorfor har vejret underrankeligt været bedre i løbet af den første uge af september, end det har været hele sommeren næsten? Siden juni måned har det ikke været så godt her. Og jeg ved selvfølgelig hvorfor. Okay. Studiestart. Det er altid, når folk starter det deres fucking studie eller sådan noget. Ja. Boom, så kommer det gode vejr. Og det betyder bare, at Gud han går ind for, at vi skal studere. Nej, fordi han gør det jo så godt vejr, at folk har lyst til at droppe ud, så de kan være udenfor. Okay, så der kan du hurtigt spinde det. Præcis. Gud gør jo heller ikke sådan altid gode ting, Cross. Godt tænke på. Gud findes ikke med det. Hvad? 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 Yeah, anyway. Wow, okay. <No. laughs> Også fordi det gik op for mig det hele, jeg siger det til en, der faktisk tror på det. Yeah. Så det ville jo lige pludselig sådan offensivt, i stedet for mig, der bare sagde noget. Yeah, jeg var også okay. Han svarer bare ikke, fordi han ikke hørte dig. Han svarer bare fordi, hvad? Men hvad snakker jeg så til? Fuck the blood say. Ja, okay. No. Anyways. Skill issue til guden. Ja, præcis. Men ja, ret vildt. Jeg så også et tweet til det, jeg synes, det var fucking sjovt. Eller med sådan... Det er så dejligt, den er blevet efterår, så nu kan jeg begynde at bruge mit sommertøj. Det er bare så true. Yeah, well, Well, du lever op til det. Ja, men det var så dumt. Jeg lavede den klassiske med, at man kigger og tænker, så varmt er det heller ikke. Har du ikke en vejr-app? Jo. Men går du aldrig ud? Jeg går jo altid ud sådan, inden jeg skal handle, så går jeg lige ud, så ser jeg lige vejret. Lige mærker. Hvad rammer mig?
og så går jeg ind igen. Og men så der er forskel fra klokken 7 til klokken 12. Det er rigtigt, men så går jeg ind, og så tager jeg tøj på, og så går jeg ud igen. Jo, men det er også smart, og det burde, jeg burde have været mere rutineret der. Jeg har været vant til et dårligt vejr, så jeg tror bare sådan, min hjerne tænker, nej. Nah, det kan faktisk være, det er din skyld. Det kan faktisk være. Det er sådan, at jinxer det, fordi du tager koldt tøj på, og så guard sådan, og man bare prank him. I got you. Skruer han lige op. I got you. Bare begynder at rende sådan halvnøgn rundt, som jeg gør cross. Det gør jeg i mit kvarter. Ja, og det er fucking fedt. Har jeg nogen, som fortalte jer om det efter en bytur? Det håber jeg virkelig ikke. Hvor jeg stod uden for halvnøgn? Det tror jeg, du har. Ja, det lyder ret bekendt. Det siger mig noget. Det var fordi, ja, kort sagt sådan, at jeg skulle sove selvfølgelig selv, og der var en af mine venner, der ringede til mig, fordi han manglede et sted at sove. Ja. Og så sød en ven som jeg, så var jeg, jeg lavede som om jeg sover. No. Så jeg kunne få en til at sove. Yeah. Yeah, yeah, men jeg havde en nøgle til at ligge udenfor, og så tænkte jeg, klokken er 3 om natten, der er jo ingen, der ser mig. Så jeg går bare lige ud i underbukser, uden briller på eller noget som helst, så jeg kan ikke se en skid. Så kommer der bare en dreng gående, så bare ham, og han råber bare, Matt! Hvad fanden har han tænkt? Jeg render rundt ude i underbukser midt i byen. Hvad fanden foregår der? Oh, ja, så det var ikke så godt. Nej, det kan jo, det tror jeg da ikke for i hvert fald. Det siger man. Ja, det er ikke så godt. No. Ja. Men i går var different. Ja. Fordi der var det også sådan godt vejr. Det var sådan 24 og alt det der. Mm. Men det var det jo ikke rigtigt. Jeg var ude. Yeah. Jeg sidder sådan lidt, ligesom tænkt, jeg er bleg. Det har jeg ligesom confirmed. Er hvad det er. Mm. Skal nyde det. Jeg ligger der bare i sådan en time, og det er bare koldt. Jeg bliver legit kølt ned, og det er så fordi, det blæser så meget. Ja, det er det. Jeg havde sådan under min dør, der er sådan en metalting, som ligesom viser, hvis solen skinner derpå, og det er ren metal, ligesom en rutsjebane, vil den jo koge væk. Det var gerne varm. What the fuck, UV'en er på 5 også. Ja, i går var det, så tjekkede jeg også UV'en, den var på 2. Ja, præcis. Men i dag, der chiller vi. Det er på 5? Jamen ja. altså i dag, altså, man kan også bare mærke det, fordi jeg nemlig enig, altså da jeg var ude i går, var det også sådan, at nå ja, det var varmt, okay, men ikke vildere end det. Nej. Men i dag er det sådan, altså, bro, det er different. Det er altså, wild. Altså, man koger det sekund, du går ud. Ja. Sådan bliver det hele sommer, eller hele ugen, ikke hele sommeren, goddammit. No. Ja, hele ugen. Det er too late for dig. Ja, hele ugen, okay, I'll fucking take it. Det er, ja, jeg skal også bare nyde det. Altså, nyde det, mens jeg kan, i sådan 3 dage. Men jeg ved også, det kommer til at lige pludselig at gøre sådan her. Ja, ja. Så det er done. Det er det, jeg ikke sådan rigtig kan. Næste uge, der har vi lange bukser på alle sammen. True. Præcis. Det er lidt sad. Men var det, jeg tror også, vi har haft sådan en samtale på podcasten før, at september er low-key ret. En ret underrated sommer. Ja, jo, det er true. Det er true. Jeg har faktisk også brug for at bringe en ting om. Ja. Sådan, her i foråret, der sagde jeg jo, at foråret det underrated, ikke? Efteråret det er faktisk ret underrated. Here we go. Det kom jeg lige til at tænke på, fordi jeg har fundet ud af, at efteråret faktisk er bedre end foråret. Vil I høre, hvorfor? Ja, det vil jeg meget gerne høre, hvorfor. Det er fordi, at når det er forår, så begynder solen stadig at skinne, men det er stadig koldt udenfor. Hvor om efteråret, der er der stadig lidt sommervibes tilbage, så der svinger den sådan lidt. You feel me? Så for eksempel her for nogle dage siden, der kan jeg huske, der var meget skyde, i hvert fald i Kolding, men der var stadig varmt. Ja. Så derfor selvfølgelig efter, det bare sådan god tid. Men faktisk, om 3 uger, når der er sådan mørk klokken 6, så tror jeg bare, du siger det modsatte. Og det er også det, der problem, fordi nå, jamen, jeg skal september, der er godt. Prøv at for 3 måneder siden, der sagde noget andet, selvfølgelig kommer jeg til at ændre min mening. Det burde ikke overraske nogen. Men jeg er enig i det der med, at det klassiske med forår, det er, så kommer du til april, og du siger, wow, solen skinner udenfor, okay, vi går ud. Ja, det er sådan 8 grader. Ja, præcis, det er stadig koldt. Det er overhovedet ikke varmt, det her. Foråret er så overrated. Folk kigger du på mig, som om jeg bare forårets connoisseur. Folk snakker det så meget op, mand. Spænd det ned dig selv. Kan vi ikke bare sige, at sommeren er overrated, og så lugte den der? Sommeren i år har været overrated. Ja, det har den været. Det er det. Men det har den jo heller ikke, for der er nogen, der har rated den. Så den er jo bare, den er bare. Nej, jeg tror alle de der gamle mennesker, jeg kan klare varmen, det er så dejligt. Men så er sommeren vel egentlig set over hele Danmark underrated. Er det snakket ind? Nej. Fordi der er jo ingen, never der rater broke, dem. Never men der really. Er jo nogle få gamle mennesker, der rater dem. Så er den underrated. Ja, de gamle mennesker. Ja, men der er så varmt, de sikkert er gerne med at spille lige nu. Så de betyder ikke noget. De betyder noget? Nej. Nå. I det meste så ikke med dem. Blev de ældre end Steve Harvey. Ja. Ja. Nogle af dem gjorde okay. Det. Ja, noget der åbenbart er overrated, som har ødelagt mit efterår, som faktisk gør efteråret overrated, ja. Jeg har fået en mail. Der er ikke noget capture event i år. Jamen okay, så jeg er også bare står du og maler billige og sikre coins. Hvis der er en FIFA coin fundet ud. Hvorfor skal jeg blive? Jeg får lidt ind ud af det. Der er ingenting. Så jeg har det. Vi starter vores egen coin-side op. Okay, du går all in nu på det der. Det gør jeg lige. Okay. Men kommer jeg så også til at, altså, bliver det så dig, der står for den, og så får jeg stadig sådan mega god skies for den? Nej, omvendt. Ja, så ved jeg da ikke, om jeg gider. Du skal jo tjene lidt penge. Det vil have været et år siden, jeg har sådan coins på, så I miss it so much, man. Ja. Det var så god tid. Ja, god en måned, inden de pulled out. Jamen, 3 måneder. Okay. Men det var den ene måned, der hvor jeg
fik den nye sponsor der. Ja, hvor det bare var... Hvor de så pulled out, ja. Det var ikke så heldigt. Jeg vil stadig... Nej, okay, jeg vil lige have... Min kontrakt vil udløbe med dem i sidste måned. Det er så sygt at tænke på. Ja, det er faktisk ret vildt. Fuck, hvor mange skal jeg så gå til en, mand. Men tror du tænkt, så skulle du også fortsætte med at lave YouTube-videoer. Det havde jeg sgu da skjort med de penge. Virkelig? Ja. Okay, det kan jeg godt se. Så havde min FIFA-kanal alene tjent mig rigeligt til, at jeg kunne leve af det. Fair. Og så kunne jeg lave alt andet her bare... Well, nu har du bare ikke lavet noget og stadig levet, så... Det er selvfølgelig rigtigt. Fik det faktisk ret imponerende. Ja, enig, det er det. Enig. Ja. No. Snart grind-tid. Siger du jo. Ja. Ikke, hvad er den 22? Ja. Jeg får... Yeah. I skriver sådan, fordi du er en game changer, så får du den 21. For en dag ekstra. Det er sikkert sådan noget, det bliver. Ja, yeah, Jack. Det er også det, fordi... Så kommer du måske til at gøre noget godt for dig lige den der ene dag, eller måske uge, eller sådan noget, men over sådan 3 måneder, eller så videre, så gør det ikke. Nej, overhovedet ikke. Jeg sagde ikke, hvis det låste mulige aftaler, men problemet er, at noget er så blevet skræmt af din coinsponsor-ting. Ja, også mere... De er nogle fucking skamers, de der coinsponsorer. Også mest af alt, fordi den første sponsor, jeg havde, de der U7-byter, de var jo også sådan efter 3 måneder, eller jeg kan ikke huske, om de Nej, det var dem, jeg bare gerne vil ud af kontrakt med, hvor de gader på mig ud af kontrakt. Yeah, hvor jeg skrev til dem 20 gange, please, tag mig ud af den kontrakt. Yeah. Så var jeg sådan, fair nok. Men det syge er, dem, de fik jo heller ikke gode salg, så jeg forstår ikke, hvorfor de ikke gjorde det bare. Yeah. De endte jo, som jeg gør det. Men jo, det skræmmer mig også lidt den ene der. Fordi de endte jo også med at blokere mig på Twitter, så jeg ville ikke kan skrive til dem. Det er også sygt. Yeah. Der var også, jeg havde med de der buy emoji til sidst. Og det var også meningen, at det skulle være sådan en måneds arbejde, hvor de sendte en uge ad gangen. Og så den sidste uge, der sagde de bare nej. Altså, jeg var vitterligt sådan, hey, can you send this money, please? Og så var de bare sådan, du har ikke solgt nogen coins, så det gider vi ikke. Nej, men også bare fordi... That's not how it works. Det er vitterligt, den kontrakt, jeg skrev under på, der står der også sådan, ingen af parterne kan pulle ud af den, uden at begge er enige. Og så puller de selv ud af den. Ja, det fucker. Og så sagde jeg til dem sådan, altså prøv at, så må vi jo gøre det på andre måder. Så var de sådan, vi er de sidste, du gerne vil... lave ballade med, eller et eller andet. Okay. Så begyndte jeg lige pludselig at blive troet, så var jeg sådan, what the fuck? Det er bare sådan, det er dem, der har fucket op. Ja, lige præcis. Ej, jeg så sådan... de der kontrakter der, de betyder bare ikke en skid. Ej, det tror jeg heller ikke. Det er derfor, hvis man lige kunne lave en deal, hvor man fik sådan på forhåndsbetaling. Ja, præcis. Men der er også en grund til, at de ikke gør det. Yeah. Det er netop, fordi de kan lave prøver. Det er bare vildt. Der er stadig bare mange, der bare har et coinsponsor, som tydeligvis selv er fint på det. Ja, det er rigtigt. Danny Aarons. Ja. Perfekt eksempel. Præcis. Ja. Men jeg tror også, at Danny Aarons, er de også, altså, hvis han har en coinsponsor, de er også med bange for pull out af ham, fordi han kan bare ødelægge dem, fordi han har så mange følgere. Yeah. Men at jeg går ud og siger, oh, buy emoji er så shit, der er ikke nogen, der købe fra dem. Det gør det i forvejen. Så der er altså ikke nogen forskel. Med min sådan seneste, den der, som jeg fik sådan gold skies ved, de sendte mig jo et screenshot af, hvor meget jeg havde solgt for. Jeg tror, der var sådan en, der havde købt. Oh, nice. Let's go. For sådan 10 euro. Oh. Altså, man kan ikke rigtig blame dem. Det er bare mere princippet. Nå, men jeg er jo bare glad for, at der er ingen, der hopper sådan... Altså, yeah. Køber coins i sidste ende, yeah. Bare sådan respekterer, at sådan, det gjorde han for, at vi så kunne få bedre content, fordi jeg lavede mange pack-openings, og jeg rejste jo også til England for at overraske mine venner for de penge og alt muligt, så jeg reinvesterede jo også de penge i yeah. Det var det. Videoer. Selvfølgelig. Men, det er der også andre, der gør. Mr. Beast. Men han er ikke lige populær hos alle. Ikke man set det. Jo, det har jeg set. Det har jeg set. Men The Accepted Guy sagde jo, mamma man ødelægger YouTube. Mm-hmm. Kan I følge ham? I forhold til, hvor vi kommer jo fra OG-gamet YouTube, og det hele, det har charme. Ja. Det er et kamera, det er dig selv. Jeg kan godt følge ham. Jamen, jeg kan godt følge ham, men jeg tror, han sagde det på en forkert måde. Enig. Og meget sådan iskold måde, hvor det var sådan lidt... Der kunne man godt have forklaret sig lidt bedre. Han lød bitter. Yeah. Ja, det var lidt det. Det var lidt det. Jeg kan godt følge ham, fordi jeg føler, selv for os, der laver normal YouTube... Ja. Så hver gang jeg laver en video, eller brainstormer en video, så har jeg stadig Mr. Beast tankerne. Præcis. Fordi jeg føler, at man skal sætte den ved standard. Ja. Mm. Og så virker det også. Altså, jeg lavede den der, hvor jeg skulle bygge det perfekte hold på en team, hvor jeg laver noget før og efter, med thumbnailen af også Mr. Beast ansigt nærmest og sådan noget. Ja, præcis. Og det er jo bare den meta, han har skabt, som er uopnåelig for rigtig mange, og ikke lige så charmerende, som det gode gamle YouTube. Det er også der, jeg ligger, fordi det er sådan lidt, altså jeg tror ikke, det er også derfor, jeg ikke sådan, altså, til eksempel er fint nok, han har den der pointe og sådan noget, men ja, altså, man må også stadig, man kan godt have den holdning og stadig respekt det, Mr. Beast har gjort. Ja, jamen, det tror jeg alle gør. Ja, fordi jeg har det nemlig også sådan lidt, at jeg tænker altid, vi har nævnt det så mange gange før, men den klassiske eksempel er jo sådan noget som fodboldvideoer, for eksempel. At for mange år siden, der kunne vi bare rukke op en sommer og sige, vi optager bare de mest random ass fodboldvideoer nogensinde, og de klarer sig godt, og det var fucking sjovt og sådan noget der. Men nu, hvis vi laver de her fodboldvideoer, så står vi alle sammen og laver den der klassiske, okay... Hvad skal vi gøre? Der skal være noget penge i titlen. Ja, lige præcis. Der skal være et eller andet challenge, altså en eller anden specifik challenge eller sådan noget, hvor det er sådan, altså,
ja, lidt charme, er jeg enig i. Det er sådan lidt mere der, jeg ligger. At jeg kan godt lide det der OG YouTube, hvor man bare sådan lidt siger, at jeg har lyst til at lave en random pis i dag, og så gør jeg det. Også bare folk klikker ind på det, fordi de sådan, åh, det lyder sjovt. Hvor nu der føler folk, de har det der mindset med, åh, der er det her på spil. Yeah. Så nu vil jeg gerne se det. Jamen. Og jeg tror også, det der sådan, jeg synes, der sender måske lidt et øvesignal udad til, i forhold til, at det trods alt er YouTube, det er, at Mr. Beast er jo den største, men det er jo ikke hans personlighed, han er stor på. Det er jo ikke ham. Det er jo bare budgettet, der gør, at du sådan lidt, det kommer jeg aldrig til at opnå. Ja. Jeg kommer aldrig til at kunne spille det der Squid Game der in real life med de penge, der er alligevel. Så det er derfor, jeg gerne vil se det. Ja, han har jo bare det uopnåelige. Ja, lige præcis. Han er den eneste, der gør det, så derfor så er det ligesom, hvis der er udbud og efterspørgsel. Hvis efterspørgselen er, at de vil se en jagt til 250 millioner, så kan du kun se et net sted. Ja. Så får det sjovt nok rigtig mange visninger. Det er det. Men det er også derfor, jeg synes stadig sådan, Sideman er selvfølgelig også gået lidt mere over i, hvor det har meget med penge at gøre, men de formår jo stadig at lave de her lange videoer, hvor man rent faktisk får at se deres personlighed. Så kan det godt være, at de har det her $10,000 versus $100 hotel og alt muligt. Men det er jo stadig videoer, hvor det er dem, der bygger videoen. Enig. For eksempel den video, de lavede med Mr. Beast, den ringeste Sideman video. Ja. Hvor det bare handler om lidt det ved jeg ikke, hvad fanden det var. Hvilken forløselse, det var noget race. Minigames eller noget. Ja. Og der var selvfølgelig penge på spil, og til siger mig ingenting. Nej. Jeg kan lige se YouTube for det personlige. Ja. Men jeg ved det også, at jeg bliver da også fanget, hvis titlen fungerer, og thumbnailen fungerer. Selvfølgelig. Men det er jo bare sådan, hjernen tænker, åbenbart. Enig. Jeg tror, Jacksepticeye, det han mente med det, var, at han føler, at Mr. Beast har gjort sådan, at folk de glemmer, hvad YouTube måske er til for. Men det er selvfølgelig ikke nogen, der skal bestemme det, hvor det rykker sig hen og så videre. Præcis. Men jeg tror, at han mente, at folk de har glemt, hvor vi er. Men også fordi han sætter også så høj en standard. Fordi alle løfter standarden nu. Altså det gør vi også selv. Måske ikke selve indholdet, men jeg føler, hvad vi skal lave for en video. Ja. Fordi som sagt, vlogs, fodboldvideo tilbage i tiden, du kan bare starte optage, og så have det sjovt. Ja. Så kan godt være, videoen faktisk var bedre, end det vi laver nu. Fordi vi skal prøve at følge sådan, okay, inden for de første 5 sekunder, skal vi sørge for, at det bliver, og vi skal nærmest også have thumbnail med, og vi skal det her tempo, og sådan. I stedet for, at man bare gør, hvad man egentlig føler for. Det er det der klassiske med, og sådan er det nærmest alting. At lige så snart du kan, det lyder det mærke, jeg siger med YouTube-video, lige så snart du kan grinde et eller andet, altså så bliver det altid sådan taget til the next level, og det er det samme med, jamen sådan, bare alle mulige ting, man gør i livet, at du kan lave det på sådan en sjovt, stille og roligt plan. Men lige så snart der kommer nogen og spytter penge i det og gør det professionelt, så er der bare en standard, og du kan bare ikke følge med. Nej. Og så bliver det bare sådan, og flere og flere vil se det andet, fordi der selvfølgelig er højere produktionsniveau og sådan noget der. Og så skal du fandme have en god personlighed, for at kunne hamle op med det. Så det er også bare til sådan lidt, up and coming YouTubers, der er det fucking svært, fordi det begynder nærmest at kræve, at du skal investere oprigtige penge i det. Ja. Altså sådan, vi snakker store beløber. Præcis. Frem for bare at hygge sig med det, og så bare tage det lidt, som det kommer. Altså Sønder er vel et meget godt eksempel. Ja, jamen jeg skulle faktisk lige til at nævne ham. Sønder har jo bare investeret alt i sådan, han bruger penge i videoerne, for så han kører. Igen, det er det her pengetema, det er noget med et slutprodukt, du vil se frem til. Igen, den klassiske algoritme, men også bare produktionen i de videoer er fuldstændig vanvittig. Ja, det er sindssyg kvalitet. Ja. Men det har han også nærmest følt sig tvunget til sikkert at gøre. Fordi ellers så kommer han ikke igennem, for han er helt ny. Præcis. Og hvordan slår du ellers igennem? Ja. Jo, du skal være kendt på forhånd måske. Men det er faktisk lidt vildt, der kommer meget få, især for FIFA, men også generelt. Så sjældent, der kommer nogle nye frem. Ja, det gør der ikke. Det gør der bare ikke, fordi det er så umuligt. Ja. Men det er sjovt, fordi det var noget, der kendte sig en YouTube sygt meget tilbage i tiden. Også bare på dansk FIFA-YouTube og sådan noget der. Der var bare en ny hele tiden. Der var en ny, der lige loaded op for et eller andet random stream med hans Logitech, et eller andet C25 webcam oppe i hjørnet og sådan noget. Yeah. For det var bare sådan, det var det, folk kunne se. Altså, det var sådan, der var ikke rigtig andet. Og det var sgu egentlig meget sjovt. Og så var det bare det, men hvordan kan det være, der ikke kommer flere bare i Danmark? Der er jo et kæmpe publikum. Ja. Altså, i FIFA er der et stort nok publikum til, at jeg vil mene, at der kunne komme en frem og få 10.000 visninger. Sikkert. Men for eksempel ham, der hedder en masse tweets eller sådan noget. Ja. Han har jo grindet YouTube i så lang tid. Rent faktisk med forståelse for redigering og thumbnails og så videre. Mm. Og ikke rykket sig ret meget. Ja. Og det føler slet ikke, det er hans skyld. Nej. Og så er der, altså, der er helt sikkert også mange, der sidder uden på Minecraft-scenen og tænker, de er sindssyge til det. Ja. Og de forstår det. Men så fordi, at Judix måske ved, hvordan man kører en meta-thumbnail, og Morten Mønster er Morten Mønster, og Christian Kuhlbæk, så kan du ikke komme ind og blande dig. Sådan, folk de har bare besluttet, at jeg vil se dem her. Ja. De havde ikke rigtig givet det nye en chance. Det er vel bare, at gamet der er blevet meget sådan stedig. Og ja, jeg tror bare ikke, man gider det nye. Ja. Sådan, jeg ser, altså, sådan, de er sikkert meget sjovere, alt det der. Men jeg sætter mig aldrig min tid af til for eksempel at se Betascore, fordi
Hvis jeg ser YouTube, så tror jeg, det er Sideman. Og det er bare min tryghed, jeg har. Oh, really? Ja, jeg har skiftet. Det er jo det. Der er nogen, der skifter. Ja. Men sådan, jeg tror bare, jeg har ikke behov for at eksperimentere med noget nyt. Jeg kan godt lide bare the good old... Ja, man har det, man holder sig det, man har. Jeg kan sagtens følge dig. Fordi sige, det, som jeg også sagde, sådan, de er garanteret sjovere, og de er garanteret bedre videoer. Ja. Men jeg kan bare holde mig bare mere til det, jeg ved, hvad der er. Okay. Ja. Deres video er bedre. Også fordi de er black. De er deres seneste. Har du set den seneste? Ikke den helt seneste. Den med crime og convict. Men den før med guest white person. Ah, det var også det. Du så den sikkert kun, fordi JJ var med i den. Ej, altså jeg ser alle bedre spots. Okay. Jeg har så ikke set den nyeste. Den nyeste er fucking... Altså chunks rammer bare on point der i. Okay, jeg glæder mig. De er wild. Ja. Bedre squad er sådan, men altså jeg kan følge med nærmest alt andet. Men lige bedre squad var den ene, hvor jeg tænkte, nu giver jeg mig chance. Mm. Og så blev jeg faktisk være sådan, okay, jeg er nødt til at se dem. Men har du også fået tilbage at se alt det der guest black? Ja. Alle dem, og både med og uden gæst og så videre. Men det synes jeg har set nogle bedre squad videoer, men det er, og dem har jeg synes har været sjove og gode. Ja. Jeg har alligevel ikke fået mig til at tænke, fuck, jeg skal bare se dem hver uge. Nej, jeg ved ikke hvorfor. Nej, okay. Jeg tror bare, det er trygheden. Ja, jeg tror, det er det, som mange af os har derude. Sådan det der med, at de faktisk har kigget på nogen, lad os sige ham, der er mester, som har lavet FIFA i lang tid. De synes ikke, at hans video er fucking god, men når du så begynder at uploade daily, så er de bare sådan lidt, de ved, hvad du får i dig. Ja. Men det er også derfor, så forstår jeg så ikke, når jeg ikke uploader, at man så ikke har lyst til måske at springe videre og eksperimentere med noget andet. Mm. Det er selvfølgelig svært at vide, fordi du har ikke uploadet 4 måneder. Det er rigtigt. Fordi når jeg ikke har uploadet så meget, om folk så var gået videre der, eller hoppet videre hernede, eller whatever. Men det handler vel også om FIFA-hypen. Yeah. Den er vel ikke så stor, som den har været, hvor jeg tror... Hvis det her, det var sket, at jeg havde været off i starten af et FIFA-spil, og du også uploadet hver 5. dag, så havde folk nok gjort det. Men i og med, at vi nok er her henover lidt efter sommer, men måske sommer, så er det svært at bygge et nyt publikum op. Jeg synes også, det er svært at få genbrug lige præcis inden for FIFA-verdenen, især de sidste par år. Det har det jo vist sig at være. Ja, og jeg tror også, det er derfor, sådan, hvis vi leder i en era med sådan hypen fra FIFA 17, så tror jeg, at sådan som Mads eller andre vil have vokset sig større. Det er derfor, ja, det er nok bare et tidspunkt. Så den eneste grund til, vi er der, hvor vi er, det tror jeg også er grundet for et par år siden. Ja, vi kører meget på den der FIFA 16, 17, 18 hype og så videre. Så kom der så det der Fortnite-break, som ødelagde de fleste. Ja. Men så var der World Cup mode, der fik mange tilbage, og så FIFA 19 kørte det jo bare fint. Ja. Men det er alligevel sjovt, fordi i forhold til FIFA, der føler jeg heller ikke, der er den store hype. Men mine to seneste videoer har over 20.000 de første 24 timer. Mm. Den, jeg gav ud i går, det er bare en draft. Ja. Det er en draft challenge. Jeg skal tage spillere, der har skiftet klub i sommer. Ja. Og så ved jeg ikke, om det er fordi Neller, det synes jeg personligt, han har stillet sit game op i redigeringen, i forhold til at fange folk til at starte med, om det er det, der gør noget med algoritmen, eller hvad det egentlig er. Men det er sådan, de svar får man bare aldrig. Mads kan også sidde og sikkert kigge på de videoer, han laver, og ikke få svaret på, hvorfor der ikke kommer nye til. Ja. Det, og det er jo frustrerende som YouTuber. Ja. At man ikke ved, hvorfor man ikke vokser, hvis man føler, man gør det rigtigt. Ja. Og der er det bare, Mr. Beast, han har bare gjort et eller andet, hvor han ikke rigtig kan gøre galt. Alt han gør er perfekt. Hvis han laver en ny meta, så er det den meta, der fungerer, og så skal alle hoppe med på bølgen, eller så kommer du efter. Men det er igen fordi det klassiske med, at alt er studeret. Altså det er ikke... Altså, jo, han har selvfølgelig også bare en idé, men det er jo også, der er noget altså psykologi bag det. Der er ikke et sekund, bare... der er ikke et frame i videoen, der er ikke gennemtænkt. Præcis. Og det er det samme med Foot Crunch. Præcis. Han er sådan, han er fra Spanien og snakker engelsk, og hans video frame for frame, har jeg så også fundet ud af, er studeret til perfektion i forhold til algoritmen. Mm. Og det er derfor, han får så mange visninger. Ja. Jamen, det er med det. Altså, det er sådan, altså Will and E har møder med ham, for at forstå, hvordan han, hvordan han knækker algoritmen, og hvordan han forstår den, og hvordan han studerer den. Og det er jo sådan, at der er fucking fascinerende, men som dansker ved vi sådan set ikke, at ingen er det samme. Fordi ja, det er jo så det. Morten Mønster, så uploader han de samme videoer i 8 år, hvor han er fucking Rita med en peruk på, og så laver han noget tegneserie, og så tager han en forlystelsespark. Men så i det her forlystelsesparker, så rammer der stadig Mr. Beast med droneskud, gule undertekster. Yes. Det går lidt hurtigt, så de tager stadig noget til sig. Ja. De er helt store, selvom de måske ikke behøves. Jeg tror også, det handler også om, for nogen tror jeg i hvert fald, jeg ved ikke, Mads for eksempel, nu tager jeg bare ham, fuck hvis han lytter til det, så er han bare sådan, hvad fuck sker der? Jeg var den main character, du nu er. Men lad os sige, at han, igen, jeg har ikke set hans video, lad os sige, at han for 1 år siden eller 2 år siden, har haft en eller anden video, som har fået mange visninger, hvor folk rent faktisk har set ham, hvor hans content, eller hans redigering, eller whatever, har været anderledes i forhold til nu, så har folk også dannet sig en opfattelse om,
hvad er det, jeg kan få fra ham der? Ja. Fordi det er jo, altså for nogle år siden, hvor jeg lavede fucking rewards og så videre, altså jeg klippede 3 gange i videoen, og så puttede jeg bare musik ind, yeah. Bum, så var det ikke længere, hvor jeg gik igennem en lang periode, hvor jeg også begyndte lige pludselig, så begyndte Noshi at redigere for mig, og så videre, og så videre. Men folk, der har set mig for nogle år siden, har jo bare den opfattelse af, at det er jo bare stadig de der dårlige redigeringsvideoer der. Ja, lazy, så det handler også om sådan, lige pludselig at få overbevist om, oh fuck, han laver noget andet, og ja, det tror jeg også tager lang tid. Og skulle have yeah, folk han, derovre. Han lavede jo de videoer, hvor han lavede styret vores karriere. Ja, det er rigtigt. Som vi begge to reagerede på. Jeg tror, min react-video fik sådan 40.000 eller sådan noget. Jeg kan ikke finde det herinde. Men det er også bare selv sådan, som mig, som alligevel har de subscribers, jeg har i forhold til FIFA-verdenen. Altså, jeg føler jo også, at der... Altså, uden at lyde for organ, jeg føler mig 5 gange mere kendt end det der. Så jeg går ned ad gaden i Odense, jeg bliver genkendt minimum 2 gange. Ja. Og det sker hver gang. Og det er ikke engang for at overdrive. Det er sådan 95% af gangene, du bliver genkendt. Og det burde jeg bare ikke, når man har kun 40.000 eller 20.000 subs tit. Eller et eller andet. Ja. Jeg tror bare, man er meget mere... Altså for, mange kender en, men folk har dannet sig en opfattelse på et eller andet vist tidspunkt om, hvilket content du laver. Ja. Og så folk bare var sådan, om jeg kan bedre lide det her, og det har jeg kunne lide mange år, så nu danner jeg bare en tryghed for det andet. Præcis. Enig? Ja. Ja. Enig. Jeg kan se, at hans mest sete video har 6.700 visninger. Det er wild. Det vildt, ja. Fordi jeg har min Black Friday stream har jeg flere aktive seere. Altså det var. Men igen, jeg ved jo heller ikke nu når jeg kommer tilbage med det, om mit det kommer til at være fuldstændig wack med visninger. Nå, men så er der sådan en som Fredberg, der bare kan derfor komme tilbage og få visninger. Ja. Men tror du også, jeg har bare aldrig set mig i den båd overhovedet? Nej. Det er fordi Fredberg, han har gået provejen. Du er meget det samme som mig i realitet. Ja, det er rigtigt. Det er true. Ja, jeg glæder mig faktisk lidt til at se, hvordan mit det bliver taget imod. Det bliver meget. Det kommer også an på, hvilken vej du går. Så er der grindvejen, så er der comedyvejen, så er der tryhardvejen med headset og pro og 20 eller det der. Nej, men jeg tror bare, jeg gerne vil være mig selv. Altså lave det, jeg lavede lidt før, hvor jeg selvfølgelig gør det på en sjov måde. Mm. Ikke noget tryhard eller noget, men bare underholder. Ja. Så. Makes sense. Hvis jeg kunne få nogle af de samme som før, så I take it. Ja. Så må man tage lidt derfra. Det der med Mads Thys, det fucker sig med min hjerne, at han ikke har fået flere visninger. Oh, ja. Fordi, jeg kan heller ikke finde den video omkring mig. Og det lyder mærkeligt. Kan du vide, om du tager ned? Er du sikker på, at det er ham, du snakker om? Det tror jeg altså ikke. Nej, det er rigtigt. Det er sgu da ham, Alex, der. Mm. Nå. Det er ham, der er karrieremanden. Ah, ja, nevermind. Okay. Så giver det lidt pludselig mere mening. Okay. Ja, det er rigtigt. Men ham der er Mads, han laver, det er også for, han streamer os. Og det er Ryan på Twitch, ja, og videre der. Okay, jeg bliver lige rundt på de to. Så har han nok været rigtig forvirret. Nå, så har vi jo faktisk... Det var mere bare fordi, jeg tænkte, der var vel kun én dansk, der var FIFA ud over os. Så I guess det der var er to. Det er okay. Det ene, det er bare karriere. Der nå, okay. Okay, det vidste jeg faktisk ikke, at du var to forskellige. Nå, sorry. Mm-hmm. Til jer derude. Jeg har også kun reageret på dine videoer. Men når det er sådan noget som karriere, der er man på et punkt, hvor man er slet, der kan man heller ikke forvente meget. Nej. Det er meget... Det er bare det samme. Det er det. Der når man bare en vis grænse, hvor... Speak from experience. Yeah. Men det er altid spændende, og det kunne da være fedt, hvis der kom noget nye op, men ja, yeah. Jeg ved ikke. Eller hvis det bare kunne rent faktisk komme et genbrud. Ja. Spændende på, hvor vi kommer til at ligge i seer. Jeg går ikke ud fra, at du kommer til at lave FIFA. Jeg ved ikke engang, om jeg kører det. Nej. Altså, så det er så nemt. Ej, jo, Pindy, han er forbestillet til Pro Clubs, så bliver det også nødt til at gøre det. Okay, det er faktisk rigtigt. Ja, Pro Clubs bliver... Jeg er nødt til at købe det bare for at spille Pro Clubs den ene gang. Ja, præcis. Vi gør det på et år. Og det, 100, det kommer til at være det værd, Kraus. Ja, det kommer til at være worth it, 100%. Jeg vil sige, for lige at vende tilbage til Mr. Beast. En anden ting, jeg også kan følge Jacksepticeye i, det er det her med, at det når til et punkt, hvor folk så direkte kopierer ham, at det bliver lidt cringe. Mm. Fordi jeg så Johnny Gades video. Det var en af de to, han lavede omkring Simba-prisen. Og jeg kan ikke huske, hvad det er, men der var en eller anden Minecraft-youtuber, han gik ind på kanalen af, jeg ved ikke, om jeg har set videoen. Nej, men hvor han, set den video, ja. Hvor han ser den her video, og den her Minecraft-youtuber, han reagerer på, laver sådan den her klassiske intro sådan, i dag skal vi lave en udfordring. Jeg har fundet 100 Minecraft-spillere. Mm. Og det bliver bare sådan lidt. Det er så obvious innate fra Mr. Beast. Og det er helt fint, at du tænker, okay, det er metaen. Jeg prøver at gøre noget af det, han gør, fordi det er det rigtige osv. Det er helt fint. Men det når vi er på, at sådan lidt. Altså, du er ikke dig selv jo. Du er vildt en Mr. Beast-klon. Nå, men det er det, Jacksepticeye er jo nok bare blamer. For præcis. Han har ødelagt gamet med for det. Der er forskel på at tage inspiration, og så straight up bare være sådan, jeg skal være ham. Ja. Yeah. Du har valgt at være en af de mest kedelige, store YouTuber, der findes. Hvad er dit take så på at lave den samme video, en anden har lavet, men være dig selv?
Det synes jeg go for it. Det synes jeg nemlig også. Virkelig. Ja, det kan godt være. Jamen altså for eksempel Danny Aarons. Ja. Den video jeg lavede, og har han også lavet. Well, hvor mange af de challenge videoer vi begynder. Ja, yeah, true. Well, ham. Det er selvfølgelig rigtigt. Altså for eksempel han laver det der bygger det bedste hold på en team, og det rammer en meta med det der før og efter, og ja. Det hele giver sådan set mening. Ja. Pissefedt. Det giver et skud, og den går 1 ud af 10, og jeg har det sådan så meget sjovt med det. Præcis. Og der er også forskel på, hvor meget du, fordi hvis du har en idé, og du tænker, okay, og det gør også være en meget specifik idé, og du tænker, den tager jeg og laver selv, det har jeg ikke noget problem med. Det er mere de der er sådan straight up, kopierer det, altså word for word, bar for bar, altså thumbnail er den samme, og så videre. Der når jeg et punkt, hvor det bliver sådan lidt, altså det bliver bare lidt for homogent, til min smag. Ja, yeah. I get it. Men altså, hele YouTube bygger jo på, at vi, det er også kopierer andre ideer. Og det er umuligt nu at lave noget, der ikke er lavet før. Og det vil, kan du ikke. Jeg vil sige, i forhold til sådan Danmark kontra verden, der er Danmark jo også bare sådan 5 år bagud, hvis det skulle være. Altså, så jeg synes sådan, når man tager ting fra udlandet og tager det ned på det danske niveau eller danske standard, der er det fedt. Det gør Søndergaard jo med alle sine ting. Ja, det er rent nok. Søndergaard er et godt eksempel, fordi han har endnu, jeg ser videre det Søndergaards video. Han er de eneste danske YouTuber, jeg faktisk ser. Det er fucking sjovt, det han laver. Det er præcis. Altså, og så er han gør det også. Ja, det er det. Så er jeg ligeglad med, om han har taget det fra Beta Squad, eller Jubilee, eller The Cut, eller hvad andet det er, alle de, der laver det. Det er bare, han tager det bare, og finder sit eget squad, og de er tilfældigvis alle sammen meget sjove, synes jeg. Ja. Så, nå, jeg kan ikke brokke mig så. Det er underholdning. Ja, præcis. Altså. Også fordi han sætter så meget sit eget præg. Ja. Du kan godt se, at det der er den Søndergaard-video. Præcis, det synes jeg også. 100%. Og det har charmen. Det er, når du kan se, hvad det er for en video, du lige har set. Du ligesom ved, hvem der har lavet den. Præcis. Så, ja. Nå, jeg synes, det er sjovt, at nørde YouTube. Men vi skal nok også ind på noget andet. Ja. Ellers skulle vi holde os lidt i samme bølgelængde og gå ind på Simba-pris nu. Det kan vi også. Det er jo også YouTube og TikTok og Instagram og... Ja. Jeg ved ikke hvad. Hjemløs og... Der kommer sikkert en kategori års hjemløs næste. Års hjemløs. Altså nu... Kæft har der meget kritik og hate og... Ja, hvad man kan sige, i sidste uge, hvor det lige blev udgivet, det var der, hvor vi meget... improviseret, der var kommet nomineringer ud, og så videre. Og vi alle tre kiggede jo også lidt skævt på det, da det var i forhold til nogle af de nomineringer, der havde været. Og så vil jeg sige efterfølgende, når man har fået nogle af dem, der måske har haft lidt mere tid til at sådan tænke over det, eller et eller andet, sådan, så har jeg virkelig også været sådan lidt, hold da kæft. Yeah. Der er meget, jeg ikke lige sådan, måske lige på stedet. Ja, fordi jeg synes, vi var... Ja, fordi vi manglede fucking mange navn efterfølgende. Ja, det gjorde altså virkelig, det gik for mig hurtigt. Fra Dingo også bare i humor, Jeppe Ølgaard i vlogs og content generelt. Og så mange navne, vi bare glemt. Og mange gamer, vi generelt ikke var inde på. Vi nævnte lige hurtigt Versing og Comkeen, tror jeg. Men der er jo så mange flere også. Ja. Og også, hvad var det, jeg tænkte på? Altså, noget, der faktisk slet ikke først slog mig bagefter, det var, hvis vi nævnte... Eller ikke så vidt, jeg kan huske i hvert fald. Jeg nævnte det i hvert fald ikke. Prodigy. Ja, det er rigtigt, ja. Hvor jeg sådan lidt... Det er fucking wild. For mig, at han ikke er nomineret. Men altså basis, at den største danske YouTuber, eller anden største, eller whatever, ikke er der. Det altså Husum var der heller ikke. Ja, præcis. Ja. Det er jo det. Ingen mening. Det, nej. Det er sjovt, fordi jeg synes, vi var kritiske i sidste uge, men da jeg så alle de der videoer, så var jeg sådan lidt, okay, wow, vi gik overhovedet ikke så meget ind, som vi faktisk burde have gjort. Altså jeg har set Johnnys reaktion på det, og jeg har set ham reagere også på Comkeens. Ja. Og det der øvelsesøjne som Comkeen, det er, at der er bare nogen, der lige meget ved, kommer til at kigge skævt på ham, fordi han netop ikke blev nomineret, men at han kommer med et opråb om det, hvor jeg synes, det han siger, er jo en helt fair sag. Han snakker straight facts Comkeen i den video. Altså og det er 5-6 minutter Comkeen, der bare speaking facts. Ja, og det er lidt skræmmende, når man kigger på det der med Johan, at rigtig mange af dem er fucking managers for de creators, der blev nomineret. Og det, som Johnny sagde, som man ikke skal hænge nogen op på, men det der med, at der er nogen, der har været sådan års YouTuber. Også spurgte jeg, hvem er der ellers? Eller et eller andet, eller års ja, der var et eller andet, at de ikke rigtig sådan lige kunne nævne så mange store YouTuber, faktisk. Fandme, det er noget af en jule, man har sat sammen der, hva'? Ja, det er ikke så godt. Nej, der vil jeg sige, som Johnny også sagde i sin reaktion, det der, jeg er ret sikker på, det var, eller Compeen, det der med, at de kørte ved Guldtuben 50% Jue eller 50% seer. Ja. Det kan jeg bedre forholde mig til, fordi ja, så bliver det en popularitetskonkurrence, men det er det jo også lidt i sidste ende. Ja. Ja, og plus, altså, så bliver der bare heller ikke, altså, der er bare større chance for, at der ikke er nogen, der bliver glemt, fordi, well, YouTube, eller dem, der ser YouTube, er sjovt nok, dem, der også skal have en ret stor stemme i, hvem der er de bedste. Skulle man jo mene. Ja. Ja. Men altså, og problemet er så også bare, når den så falder tilbage på dem, der rent faktisk er nomineret i de forskellige ting, ikke har selvindsigt til at se ting, så går det mig også på. Ja.
Og der jeg så Tobias Møllers video, hvor han laver lidt jokes ud af det, og ham og Camilla, de sidder og kigger på de nominerede, og der er sådan, åh, jeg er virkelig nomineret her, og alt det der, whatever. Og så kommer den sådan til årets YouTuber, og der går han også bare all in på hende der, Natasha Wind. Ja. Han går altså all in, sådan det er dybt til grin og useriøst. Og jeg sidder bare, ord for ord, det er rent facts. Ja. Der kom ikke noget ud, der ikke var facts. Og så havde bare tænkt, problemet er bare, det er 2023. Problemet er, det er en kvinde, alt det her. der skal nok komme et eller andet op. Og der går hvad? Ikke en dag. Så tjekker jeg Tobis story, og der ligger bare 4 storyer med ham, der står og sidder og skal sige undskyld. Og alt det der. Oh, fordi at han siger, hvad han siger. Ja. Og jeg skriver også bare til ham, jeg ventede på, at storyen kom. Fuck nederen, du skal sige det. Mm. Og han var sådan oprigtigt taknemmelig for, at jeg rakte ud, fordi han synes også, det var nederen, at han ligesom skulle gå igennem det her. Mm. Fordi du siger din holdning til noget, der faktisk er facts. Ja. Det er mere enig. Sorry. Han bliver også med Rosin, fordi det er hyggeligt content, det er fint, og det er det sikkert også. Ja. Det er ikke årets YouTuber. Nej. Jamen, det er også det der med sådan, det er jo ikke nødvendigvis, fordi man, hvis man kritiserer nogen nomineret, lad os bare sige, jeg har kritiseret Morten Mønster for at være nomineret, nu var det ikke lige ham, men lad os bare tage ham som eksempel. Så det er ikke fordi, jeg mener, han laver dårligt content. Det er bare fordi, jeg mener, der er andre, der var bedre. Ja, selvfølgelig. Og det er ikke det, folk hører. Nej, lige præcis. Og folk hører, de bare sådan, du synes, hun er dårlig. Du synes, hun er dårlig, derfor skal hun ikke være der. Det er jo ikke det. Altså sådan, selvfølgelig. Det der selvfølgelig gør, fordi, altså, at sige, at der er 10-15 andre YouTuber, der kunne være nomineret over en person, det betyder jo ikke, nej, at du netop har disset den ene, hvis man har sagt, de shit. Der er bare nogen, der gør det bedre, som har fortjent det mere. Der er bare andre, der foran i køen. Og det er sådan, jeg har altid bare levet med, det kun i fodbold, sådan noget fungerer. Ja. At hvis du siger noget her, og han fortjener at vinde Ballon d'Or, nå okay, så er det bare ikke god til fodbold. Nej. Men det ryger også videre til den virkelige verden, og at man så også skal blive rørt af det. Det er sådan, det er hvad det er, men jeg synes bare, det er ærgerligt. Ligesom, altså der var hele det der med Mathias Hjort. Der var lidt beef med ham og Johnny. Ja, lige nu. Ja. Hvor han også skrev lidt af hvert. Ja. Mathias, der var inde på, men han var sådan lidt en bitter gammel mand, eller noget i den stil. Pas på, at jeg hænger op på det. Men i hvert fald var jeg ikke særlig tilfreds med de ting, Johnny sagde. Og Johnny der bare går ind og bare siger, der er ikke nogen, der ser dig. Nå, det jamen basically. det er jo valid nok argumenter, der kommer ind for Johnny, så åbner han stream op, mens han sidder og optager videoen, og så sidder han på 20 seere. Ja. Altså, det er jo ikke over Twitch streamer. Jeg er lige, altså prøv at, super fedt dedikation med at lave Sabaton, og det der med, at du filmer dig selv, og så videre. Det er mega dedikation, men det er ikke det bedste content på nogen længder. Det er faktisk noget af det værste. Ja. Der er, fordi han åbner stream op, og han sidder i 2 minutter og kigger på Johnny i den video der. Og han siger ikke et ord. Nej, præcis. So what's the fucking point? Det er det. Jeg er godt med på, og så ved jeg godt, at de vil komme med den der sådan, åh, men altså, jeg streamer 24 timer, regner med, jeg snakker hele tiden. Nej, så lad det være med at streame i 24 timer. Pointen er jo netop at underholde med det. Ja. Det er som om, at man tænker, om jeg har streamet 24 timer og været underholdende i 2 af dem. Okay, så bare stream 2 timer og være underholdende. Så det har været meget mere respekt for. Jeg vil gerne vise mit liv. Jamen fint, men du er bare ikke all Twitch streamer, så nej, så lev med det. Ja. Og så de 20 mennesker, der gerne vil se dig. Jamen fair. Jamen, jeg er enig. Yeah. Jeg synes, det var lidt wild, at man kunne tage det så personligt. Alle har taget det personligt. Ja. Ja. Det synes jeg fandme er synd. Altså, fordi, ja, du er nomineret og fedt og respekt for det, og der er jo nok en årsag til, at du er nomineret. Men det, samtidig kan man godt mene, at der er andre, der er bedre. Yeah. Det er virkelig, altså den er virkelig ikke længere end det. Jamen, it's not that deep. Der er bare folk, der er bedre. Som Comkino siger det der med sådan, at vi ved selvfølgelig aldrig, hvad der er rigtigt og forkert i det her, i forhold til, hvordan de har nomineret. Men jeg er da enig i, at der er kræftet med nogle af de nominerer, hvor man kigger på efterfølgende og siger, ja, det giver da fint at blive nu, når man har set juryen, hvor mange af deres managers, der sidder inde i fucking juryen, at man så bliver lidt klogere på, hvorfor de måske også er nomineret. Ja. Fordi som de her siger som eksempel, sådan, om, altså hvis jeg var manager for Yoko, og årets gamer kom frem, så ville jeg da være sådan, prøv at Yoko, han kan sgu godt lade. Fordi så skal vi da nok lige få en sponsor eller 2 mere ind. Han var nomineret til årets gamer i 2023. Ja. Selvfølgelig så skal I vælge også, han er en af de bedste gamer, vi har i Danmark. Og det er jo netop det, der handler om, det CV. Altså, du har en eller anden klient, og du kan gå ud til et eller andet bureau og sige, ham her var nomineret til det her award show, så er sådan, wow. De ser bare dollartegn foran øjnene. Fordi så går simpelprisen bare for at være et salgsprodukt for YouTuberne, i stedet for det egentlig skal være det er, hvor man hylder dem, der rent faktisk har arbejdet hårdt for at underholde unge nok hovedsageligt. Altså sådan som Comkeen. Prøv at, du har lavet Consistent i 4-5 år, og Roblox all the way, og alt det der fis der. Selvfølgelig så skal den nomineres. Det samme med Versing, og samme med Judex. Det, de har valgt at gøre, det var, at de belønnede jo, lad os sige,
Kasper Drømme, for lad os se, hvad det kan. Ja. Men den er jo igen, som vi også nævner, det er jo ikke i år, at den er poppet off. Nej. Det er faktisk true. Så man har helt ret, du kan sagtens argumentere for, at du skal belønne folk for deres 5-årige proces ja. Med Come Keen og alt det her, i stedet for, hvem der har været god i år. For det har de alligevel ikke gjort, enig. Hvis vi skal være helt ærlige. Ja. Samme med, altså, han har stadig gjort det i år, men Rasmus Brohave, ja. Som du også nævnte tidligere, har jo lavet det i 5 år eller sådan noget. Ja. Så det kunne man sagtens. Jamen det altså fordi ligesom i fodbold, altså jeg er der nu er det nok nogle dårlige eksempler, men lad os sige, Messi han har haft det lidt dårligt over end andre steder, altså han har jo stadig pushet sig frem til en Ballon d'Or ja. Hister her, selvom han har haft dårligt over i PSG, og det er jo netop fordi han også har en fortid, der siger, at han har bygget sit CV op til at være på en standard, hvor folk er sådan, han skal jo stadig være der. Ja, ja. Og det er jo det samme, jeg tænker, når man tænker, kom Kina, når man tænker, Værsing og alle dem der. Så vi går i tænkeboksen, og så laver vi Mufasa-prisen. Hell yeah! Okay. Og vi har kategorien Årets Podcast. Yeah. Vi skal lige gennem juryen, så vi er nomineret. Juryen, det er bare opinde, der sidder i et rum. Yeah. Og en gun til hovedet. Han giver den bare til Mark alligevel. Pindy, det var ingen del aftale. Fuck sig ikke, Pindy. Nej, men jeg kan ikke skyde dig. Det kunne faktisk være sjovt at se oprigtigt udefra til hele Danmark med. Ikke noget fucking jury, ikke noget managers. Hvem er de 5 bedste? Ja, det der parent, det skal de få af med. Og alt det noget. Jeg var sådan, så man virkelig også bare, det sagde jeg, og siger, så man fandme også specifikt med de der. Jamen så er det jo netop fordi, at de har nogle managers, der bare gerne vil have et eller andet CV, de kan presse afsted som nogle sponsorer. Ja. Så er det sådan, åh, fuck, hvor mange. Du har sgu ikke rigtig noget content. Åh, forældre, fuck it. Hello Fresh, se hvad vi har her. Altså. Jamen, det er jo sagde mig specifikt efter ja. Så det, men det kunne være fucking sjovt at se helt udefra, hele Danmark med, hvem synes. Og det er ikke nødvendigvis bare sådan, ja, fra i år. Jeg synes godt, man kan belønne nogen, der har haft en grind. Mm. Yeah. Ja, specielt når det her det er det første awardshow siden Guldtuben. Altså, yeah. Så synes jeg også, det er fint, det omfavner lidt bredere. Så kan du pinde noget det. Bare tage oh, shit. Okay, boys, we cooking. Altså, jeg synes, det der med, at der er en form for jury, er en god nok idé, hvis det bare er den rigtige jury. Altså, jeg synes, det kunne have været fedt. Nu fortjener de jo stadig at blive nomineret, og vi er måske også stadig en generation, hvor de jo selvfølgelig stadig laver YouTube også på højt niveau. Men prøv at overveje, hvis vi havde en jury, der hed Rasmus Brohave, Morten Mønster, Come Keen til Gamer og alt det der. Så man havde dem, der ligesom var inden for de her kategorier, kunne sige, jamen, at Rasmus Brohave havde den der, hvad den hedder, årets høje kvalitet, hvad fanden var det, den hed? Ja, gennemførte indhold. Gennemførte indhold, ikke? At han så var lederen til den, der var sådan, ham her. De skal være der, fordi de laver det her, det her, det her. Det har han jo styr på. Årets humor, det skulle så, der skulle Morten Mønster være den, der ligesom også tog ansvar. Og årets gamer skulle så være Come Keen. Og årets YouTuber skulle huske mig også komme ind. At du tog de største og lod dem, fordi det er jo dem, der er closed inden for det. Hvis de gjorde det sådan, at dem, der vandt i år, så til næste år? Nej, fordi dem, der kommer til at vinde i år... Har du set, hvem der er nomineret i år? Det er selvfølgelig true. Det bliver bare en ond sjæl, hvor det bliver nogen... det er selvfølgelig rigtigt nok. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Yeah. Jeg ved det ikke. Nej. Det er fucking trist. Jeg så også Pimper også med tilfreds. Det var fucking sjovt. Det der tweet, hvad der han skrev? Han skrev jo sådan noget med, at han tilbød sig selv til Norge. Så fordi han ikke blev nomineret til... Men han, til altså, han er jo også... Men jeg ved ikke, der kunne man måske argumentere lidt mod, at han lavede engelsk. Engelsk, det synes jeg heller ikke. Nej, men hvis han var på samme grind-niveau, og han lavede dansk. Ja, ja. Selvfølgelig. Det er jo fordi, jeg synes, han laver, altså, ja, han laver primært engelsk content, og det gør han bare. Ja. Den er ikke rigtig længere, hvis du spørger mig i hvert fald. Jeg så også mest hans tweet som et joke stadigvæk. Ja, trods det. Men jeg synes også, at det jeg godt kunne lide ved Come Keens video, det var, han sagde om det der med, at UN kunne have fedt, hvis den bestod af sådan nogle fagfolk. Det her med folk, der har en uddannelse inden for medier. Folk, der har en uddannelse inden for... Jamen, altså et eller andet inden for branchen. Et eller andet med, eller folk, der har studeret unges... Ja, altså... sådan, hvad kan man sige? YouTube-vaner, eller sådan generelt. Altså, indtagelse af medier og sådan noget der. I stedet for... Ja, man bare har sådan... En, der er sådan, jeg er manager i det her modelbureau, så yes sir. Jamen det virker også bare lidt som om, Mika og Jasmin har taget dem, de sådan lige sådan halvkendt, og været sådan lidt, hey, vil du være med i juryen? Stemme de her kategorier. Ja, det virker meget useriøst, det virker som en meget boomer-agtig jury. Jeg ved ikke, hvordan de har fundet dem. Altså sådan, hvis de kigger på, altså hvad kigger de på? De kan jo ikke fortælle. De kigger vel ikke på, hvad kigger de på? Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke, og det er også svært, fordi man skal også passe på med at sætte Mika og Jasmin i et dårligt lys, fordi... Jeg tror ikke, de har ret meget at sige. Det er også lidt det fordi... Jeg tror oprigtigt på, at de har gode intentioner
Mika og Jasmin. Det er derfor, jeg har svært ved at forestille mig, at de bare har tænkt, nå, hvem kan vi lappe flest penge ud af, bum, kom, kom, og så videre. Det har meget svært ved at forestille mig. Det er derfor, jeg tror også, det rent sker, falder på jury. Så kan man måske diskutere udvalget af jury. Ja, ja. Jamen, men der kunne man jo bare håbe, at juryen havde lidt bedre intentioner. Ja. Men. Ellers så kan man håbe, at Mika og Jasmin, fordi det er jo selvfølgelig deres første show, ja. Skal vi også huske, hvis de ja. Får succes, ja. At de så måske lærer, at altså, næste år så tager kritikken til sig. Det håber jeg. Jeg håber, fordi, at de er ja, humble omkring det, jamen, de i stedet for at jeg synes, de virker op rigtig som to gode mennesker. Ja. Sådan, så. Men problemet er bare, hvis det her flopper grundet i kritikken, så kan jeg ikke se det vende tilbage, jo. Ej, det er rigtigt. Men jeg tror det kommer til at blive en okay succes. Ja, fordi de har jo trods alt stadig nogle store navne. Men alene at Husum ikke er i én kategori, ja, så fjerner du hele hans publikum ja. Fra interessen. Ja. Det, jeg men ja, det gør det også useriøst. Lidt. Det gør det også lidt sus for mig, ikke at man skal begynde at gå ind på alle mulige ting, men sådan det der med at Husum, han har jo haft lidt issues sidste her med ja. Nogle YouTuber og så videre. Så jeg ved ikke om han er den der er mest elsket inden for det game. Sikkert ikke. Juen og så videre. Og det der bekymrer mig lidt at man så ikke ser bort fra det. Ja. Altså ja. Hvis vi ser det her I var nomineret til vores podcast, get the fuck out of here. Vi er desværre, ja, der er kun fire nomineret nu. Ja. Men det, jeg synes, der er sjovt, det er, at jeg tænkte lidt, som du siger med Husum, det samme tænkte jeg lidt om Johnny Gade. Men så alligevel siger Johnny Gade, han blev inviteret til at optræde til det. Så det er jo tydeligvis, de har jo tydeligvis lyst til at have noget at gøre med ham. Så hvorfor er han ikke nomineret til bare en eller anden pris? Ja. Prøv at tænk, hvis den her nu, fordi nu sluttede afstemning, eller juryen, de måske brugte deres sommerferie på det. Mm. Lad os sige, at de skulle bruge december og januar på at kigge på det. Uden det skal lyde forkert, så tror jeg, nomineret over gamer. Men fordi den bare lige blev rykket i en periode, så ændrer det bare det hele. Mm. Fordi mine tal på de sidste fire måneder sutter. Jeg har ikke været så god som jeg. Men hvis du bare rykker den, og så kan det være, at der er andre, der har taget på sommerferie, YouTube i løbet af sommeren, kan vi ikke have lavet, altså ikke have lavet så meget. Og så er de bare glemt. Det kan godt være. Fordi jeg sidder der også og kigger på folk, der har været aktive et helt år, som ikke er der. Ja. Ja, det er måske også lidt sjovt. Tidspunkt at gøre det på, hvor hvis man netop sagde, at i januar og februar, der kigger de så tilbage på 2023, og sådan, hvem har været bedst i de her 12 måneder, og så er du i marts-april lavet. Ja, ja, enig. Reward, eller hvad man kalder det, ja. Showet. Showet, ja. Yeah. Der var den. Der var den. Ja, det kunne godt fungere. Men i sidste ende, så vil vi tre være meget bedre end Mika og Jasmin til at stå for show. Det er det, vi siger. Ja, det er basically det, vi siger. Jeg stemmer stadig for Mufasa-prisen. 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 Vi laver bare her på podcasten. Til januar, der laver vi vores show her. Vores eget vores show. Ja. Det fandt, okay. Og vi inviterer alle. Og de skal alle være der. Jeg har pause. Og alle YouTuber, der kommer ind, der kommer ind ad døren. De nominerede er Morten. Det kommer huset mig, som er 2 meter øje. Man kan ikke se kameraet. Hold vent. Hvad spørger Kasper, hovedet nomineret i årets humor? Nej! Fuck, det er også en glemt dag. Wow, det var den ikke. Rigtigt. Der er virkelig, virkelig mange, når man tænker over det. Ja. Og jeg er også med på det der med, at du kan selvfølgelig ikke, det, du når også et punkt, hvor du kan ikke nominere alle. Ligegyldigt hvad, vil der altid være nogen, man tænker, okay, wow, hvordan blev ikke nomineret? Forskellen er bare her, at det er så store og gode navne, der er blevet. Altså, fordi hvis du havde sådan nogen som, ja, spørg Kasper, du havde Husum og så videre, og der så var andre, der blev gennem, så kunne man sige, nå, okay, men det er måske bare fordi, der ikke lige var plads, og der er blevet taget en beslutning. Men det virker bare som om, der er straight up bare nogen, de ikke har kigget på her. Det er bare som om, de er ikke med. Men det er også det der med, sådan, det er svært at judge sådan noget som TikTok, fordi så alle dem, der sidder ved juryen der, hvad jeg i hvert fald kunne se, sådan, lignede jo 25 plus mennesker, ikke? Eller sådan 30 plus mennesker, whatever. Hvor, altså sådan, de har jo nok ikke en for you page, hvor de viser visse creators på deres TikTok. Og det er også det, der kan bekymre mig, sådan, om de så bare går ud fra, når vores for you page rammer dem her. Hvad med en 13-årig TikTok? Hvad får de? Sådan. Så det er derfor, jeg synes, TikTok det er bare lidt mere random også. Ja, det er meget random. Nogle er gode til det, men det er stadig random. Jeg er jo lige pludselig gået. Jeg har aldrig endnu, jeg har gjort noget. Nice. Ja, min spiser hotdog, den er på 250.000. Ja, det var så random. Det havde vi i sidste uge. Ja, du nævnte det sidste uge. Men det er fucking random. Fuck, okay. Jeg begynder at blive dement. Ja. Fuck, det er tidligt med. Hvis han også siger, at den har 10.000 likes, det vil jeg det var lige det, jeg skulle sige. Ja. Hold kæft, mand. Nå, nedtur. Ja. Fuck, så er det. Ja. Jeg synes, den sidste ting, som Johnny også kommer ind på, og det er noget, jeg ikke lige har tænkt over faktisk først, men altså alle dem, der er den der helt sidste pris, den helt store, sådan årets content creator. Det er jo basically bare alle nomineret for de andre priser, der er smidt ind i en. De har vildt at være hårdt ved de andre, og sådan, fuck, magter vi den sidste kategori. Bare smæk alle ned. Smæk alle ned. Det er så fucked up, fordi Johnny's pointe er totalt spot on. At det er godt, at du kan vinde prisen for den største TikTok.
creator, den bedste TikTok creator. Og så er der en, der vinder prisen for den bedste YouTuber. Men skal de gå op mod hinanden? Fordi YouTube er et så meget altså større og mere professionelt game, efter min mening i hvert fald, at den største YouTuber vil jo til hver en tid slå den største TikToker i bedste content. Yeah. Så hvorfor skal de her fem TikTokere overhovedet være med? Fordi af de her fem YouTuber kunne jeg nævne 20 andre YouTuber, der også kunne være med i årets content creator. Men der er en eller anden fucking random ass TikToker, jeg har aldrig set før, der skal med i stedet for. Jamen, det er også bare sådan til upcoming creator, sådan fremadrettet. Hvis årets creator er en, der på TikTok sådan putter sådan noget point of view op i toppen, og så står og sådan mimer til en anden sang, så sådan 13-årig Tobias, der gerne lige vil være sådan, okay, hvem laver det bedste content? Så er det en eller anden pige, der har brugt 20 sekunder på en video og putter noget tekst ind og noget musik ind. Yes, lige præcis. Okay, det er det, man gør. Så gør jeg det også. Fedt content. Så det er bare sådan, også til den næste generation, det bliver bare lidt noget whack. Enig. Ja. Yeah. We move. Vær klar på Mufasa-prisen i januar. We will be here no matter what. Jeg kunne ikke andre navn for Løvernes Konge. Well, Mufasa er godt. Altså, man kunne også kunne den... Altså, hvis vi virkelig skal være sådan The Dark Side, så kalder vi den Scar-prisen. Ja, der lyder Mufasa bedre. Ja, Mufasa lyder meget godt. Ja. Mufasa-prisen, det synes jeg er meget godt. Hvad med... Hvad med Hafler-prisen? Hafler-prisen. Peter Plys-prisen. Okay, nu siger du bare ting. Ja. Den Spider-Man-prisen. Tænk se, hvor Timon og Pumba vel også lidt sådan... Pumba-prisen. Oh. Okay. Og så skal, har vi en kategori, der hedder Bunda. Ja, okay. Mm. Bunda-prisen. Ja, årets Bunda. Der er gode nomineret. Bare vent. Jeg skal nok være juryen. Det bliver de vildeste kategori. Nå, skal vi lige se. Okay. Enhance. What a Bunda. What a den Bunda. Er nomineret. Den er nomineret. Zoomer man ud, så er det bare en fyr. Du får kun billedet close-up, og så skal du rangere det. Og så bagefter, så får du det fulde billede. Yo, bro. Video-idé. Ja, yeah, det er ikke engang dumt. Mand eller kvinde bunda, basically. Fuck. Han bare sidder, og så skal du gætte. Ja. Yeah. Fuck, det kunne være sjovt. Oh, det vil gå helt galt. Ja, det vil det. Det vil gå meget, anyway. Skal vi videre til teksten? Ja, der skal. Jeg har rent faktisk været produktiv. Same. Fordi jeg har færdiggjort Ted Lasso. Oh, wow. Ja. Tre sæsoner. Nice. Og skud til Kraus for faktisk at anbefale den. I got you, bro. Start up, shout out til Bende Blanco for at anbefale mig den. Ja. Yeah. Jeg går ikke ud for, at I har set mere end et afsnit. Nej. Jamen, det er mest af, fordi jeg har Apple TV. Jeg har ikke set noget. Oh. That's the game, ikke? Altså sådan, jeg bliver nødt til at vise, at jeg er... Hvad kan man det? Jeg er stedig over for Apple, at jeg ikke gider at se det, medmindre de giver det til mig. Okay. Så jeg venter bare på, at du kommer med, hvor du sådan, hello Matt, we saw the relevant podcast. Yeah. You wanna watch our show, but you don't wanna pay, so here it is. Jeg har lige afmeldt Apple, så. Jeg skal bare færdiggøre den, og så 59 kroner væk. Kan ikke chance. Ja, men det er faktisk meget fedt. Jeg siger ikke, at jeg har den liggende på min computer, sådan illegally downloadet. Det siger jeg ikke, jeg har. Oh. Okay. Så, Men kan jeg lige, jeg skal bare lige, jeg spørger men dig, hvis jeg havde, så skulle du godt få den. Altså, jeg kan bare skrive til dig messenger her, hvad vi lige skal lave i dag her. Efter. Ja, det er godt bare, ja. Så. Ah, super. Den er faktisk meget fed. Den kan anbefales. Også se en lovlig. Ja, det kunne også et eller andet. Nice. Ja. Det var sådan det, jeg brugte den bare til at se, primært også skulle spise morgenmad. Så var det lige. Men så problemet er, så bliver afsnittet længere og længere og længere. Gør det? Ja, sådan sæson 3, der rammer de nærmest en time. Og til at starte med kunne det godt være 40 minutter eller sådan noget. Ja. Er du sådan, når du spiser sådan morgenmad eller sådan noget, ikke? Ja. Hvornår står du op? Kom ind. Det er 9. Okay, hvornår er du op for sengen? Det kommer an på, hvad jeg skal. Okay, det første, jeg skal, er normalt at træne. Men det er aldrig rigtigt dit første tidspunkt. Okay, ikke den dag, du træner, den dag, du bare skal. Du skal bare op og lave videoer. En halv time efter, jeg vågner. Så halv time, okay. Så du ved, lave morgenmad, lad os sige, er 10 eller et eller andet. Du ser showet. Er du så sådan en typen, der sådan, okay, når showet er færdigt, så går jeg i gang. Eller er du sådan, du kigger på klokken og sådan, okay, den er 20:11. Nu ligger jeg lige og venter til klokken bliver 11, så går jeg i gang. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det er 100% det sidste. 110% ja, det sidste. Ja, jeg er sådan, og det værste er sådan, når du kigger tilbage på dagen, så er der sådan, du kunne nok have fået en time eller to produktiv mere ud af det. Og det ender altid bare med TikTok. 20 minutter TikTok. Det er lige præcis. Så ja, den er farlig. Men nu kan man sige, med Jakob nu, prøver han åbenbart at gøre mit liv værre. Så nu træner vi klokken 9 om mandagen. Hold da kæft. Så det vil sige, der skal jeg op cirka 7:30. Åh, du har det så hårdt, JK. Luk røven. Okay, det er tidligere end normalt for mig. Ej, yes, det er så fucking sjovt. Jeg tager opgang 3:30 hver dag. Shut the fuck up. For at tage ud og være sådan low paid ass job. Og du skal ud og træne. Ja, yeah, I know. Men det er en omvæltning for mig. Okay.
I feel you. Yeah. Så det er op, og så er det lige nu at få den klassiske morgenmad, der bare hætter hver gang. Og så op og træne, og så hjem, og så bare sørge for, at jeg ikke er træt. Altså fortsætte med at køre på et momentum. Mm. Og det er meget svært lige nu, fordi jeg uploader ikke rigtigt, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal uploade. Mm. Men sådan om et par uger, tror jeg, det bliver så nemt. Ja. Bare at få træning overstået som det første, og så faktisk have hele dagen. I stedet for at stå op klokken, I don't know, 12, ligge til 1, lave noget mad, start, om vinterlisten bliver 2, og så er du færdig, så skal du spise, så skal du streame, og så er din dag slut. Ja. Så får man ikke meget ud af den. I feel, ja, jeg glæder mig også til lidt mere sådan fast rutin, ja. Yeah. Sådan at man ved, hvad, ligesom, hvad dagen skal gå ud på. Ja, præcis. Ja. Fuck, vi har det hårdt. Ja, vi har det bare ikke, hvad dagen skal gå på, så vi ser bare TikTok'er til Lasso. Fuck. Yeah. Ja, der var faktisk nogle dage, og det var lidt hårdt, men der var nogle dage, så jeg 2 afsnit. What the fuck? What? I shit you not, jeg så, jeg tror faktisk, no joke, sidste dag, for det var sådan mod det sidste afsnit, der så jeg 3. Nej. Hold on. Og så er der afrikanske børn, der gerne vil have vand. Ja, jeg ved det godt. Og jeg tænkte, jeg var sådan, skulle jeg tage monster nummer 2, eller? Oh, bro. Shit. Det var det samme med mig her forleden, sådan, jeg gik fra at wank 2 gange om dagen til 3 gange. Det var den nok. Fordi jeg manglede at lave noget. Det bedste er... Bare, vi så undrer over, hvorfor Matt ikke uploader. Nå, nogle gange så sidder jeg på computeren og spiller Rocket League. Har ikke noget at lave. Fint. Nice. Så går man ind i sengen, jo. Ja. Så har jeg brugt min tid på et eller andet, jo. Se, det er derfor, vi har brug for noget nyt. Vi har brug for noget nyt. Jeg gider ikke se så meget porn længere. Du ser sikkert bare de samme videoer. Ja. Så ser bare på de samme ting hver gang. Ja. Man kan aldrig gå galt i byen med sådan en classic. Nej. Kraus er typen, der sådan har bookmarket videoerne. Det havde jeg engang. Jeg havde en periode, hvor jeg sådan, så gemte jeg links ind i noter. Fordi så kunne jeg bare kopiere dem. Det er fordi nogle gange så... Folk, når man virkelig har lyst til at se en anden bestemt video, og så den bare ikke findes længere, den er der ikke længere. Ja, det er hårdt. Ja. Jeg har hårdt sider. Så du gemmer links. Det gjorde jeg engang. Det gør jeg ikke længere, jo. Men jeg havde bare en periode, hvor sådan... Det var sgu meget lækkert at have sådan, hvis jeg lige er det, og så gør det. Og så var der sådan en smiley, jeg havde udefra. Mm. Så jeg vidste, hvilken mood. Så når det var sådan den der djævla mood, ja. Når det bare wild, yeah, og bare rape og alt muligt shit. Okay, jeg tror ikke, det var så wild. Nå, okay. Men du er godt klar, at der er kategorier på de forskellige sider, ikke også? Jo, men nej, fordi det skal være visse mennesker. Altså, du kan også søge på bestemte personer. Jamen, jeg kan aldrig huske deres navn. Johnny Sins. Wait, ja. Så du er typen, der sådan går efter the porn star? Jeg tror bare, jeg kigger på thumbnailen, der er sådan helt sikker, bro. Thumbnail pizza. Hvis der viser, bare står i hjørnet. Det er fucking surprise. Nå, sådan, og så når du ikke trykker på den, men du sådan lige går hen på den, så starter den sådan en lille preview og sådan en video. Yeah. Så kan jeg lige se lidt af den der. Ja, så er sådan, that's the one. Mm. Åbner linket, åbner lige de andre faner op, lukker den viruslink, trykker ind igen. Boom. Damn. I'll be here. Nice, man. Nok om nice. Nok om det. Anyways. Jeg ved ikke engang, hvad vi snakkede om. Ted Lasso. Det er rigtigt. Oh, ja. Den er fed. Fuck. Den første sæson er rigtig meget fodbold, og så lidt ned ad bakke derfra, og så bliver meget mere på karakterudvikling, og så tager de nogle forskellige, altså der er jo rigtige personer med, altså både fra Sky Sport, altså Angri, og alle dem her, de har sådan en cameo, genierne. Det er meget fedt, Guardiola har en cameo, og så har de nogle bestemte personer, som ikke hedder det rigtige, men som spiller det rigtige. Ja. Jeg tror allerede, Roy Keane ser man jo i første episode, med Roy Kent. Roy Kent, ja. Og så er der Jamie Tart, som er Jack Grealish, og så kommer der, jeg gider ikke spoil for meget, men der kommer bare nogle andre, som ligesom har nogle roller. Men så for eksempel den her Jamie Tart, skal igennem en karakterudvikling. Og det skal Roy Kent også, og det skal Ted Lasso, og det skal de alle sammen. Og til sidst, så er der bare så mange personer, som går fra A til B til C. Og man siger, det bliver lidt uoverskueligt, fordi der er ikke nogen, der bare bliver samme sted. Okay. Og er den, de er, fra serien starter til serien slutter nærmest. Det er også fint, men til sidst skulle jeg også godt mærke, jeg håbede på, at det var mere fodbold. Okay. Men stadig, den er fed, og der kan anbefales. Okay, nice. Noget, der også kan anbefales, det var sådan en mini-dokumentar, der hed Den Sygeplejersken. Fuldstændig sindssyg. Den er baseret på rigtige hændelser. Ja. I sådan 2011 eller sådan noget, i Danmark, var der en sygeplejerske, der sådan slog patienter ihjel. I Danmark. What? I sådan på Falster eller sådan noget. What the bro, den er Falster er different. Og det er sådan, bro, hvor hun sådan indsprøjter sådan om natten. Så indsprøjter hun sådan ting i dem, og så dør de. Så de kan bare være indlagt med sukkersyge. Og så når de sover, sprøjter hun et eller andet ind, og så dør. Og så kommer hun ind,
Og så the fuck? Giver hun jo hjertemassage, og så lever hun på det her adrenalin, hvor hun prøver at give hjertemassage, og kan jeg redde dem, og det er sådan, så dør de, og så er hun sådan, hun har stadig fået det der rush, det der kick, og så dør de, nogle gange så overlever de, men de ofte så dør de. Der kan jeg altså bedre lige at snakke om, når jeg, det kick, jeg får, når jeg finder en rigtig pornovideo. Ja. Ja, det var lidt noget andet. Det lyder fuldstændig sindssygt, det der jo. I 2011? Ja, jeg tror, det 11-12 stykker. Nej, det jeg tror, eller var det 14? Det var sådan, nej, fordi hun har faktisk været på et andet sygehus, hvor det ikke er bekræftet. Men der var der også nogen, der havde en mistanke, fordi de sådan... Så hende her, der har hovedpersonen, der får den her mistanke til hende, fordi hun arbejder med de her nattevagter med hende, så går hun tilbage til hendes gamle arbejde, og fandt en kollega der. Der var sådan, hun var lidt mærkelig, og der, hendes, du har sådan en journal, du bare kan se, hun har bare... af 80% flere dødsfald, oh, når hun er på arbejde. Shit. Og det siger i serien, der gør de hende her, psykopaten her, de gør hende så fucking lækker. Hun er så dejlig, det er helt sindssygt. Så ser jeg hende i virkeligheden, som bare ugly as fuck. Mener du det? Ja, så er sådan, hvorfor? Hvis hun er psykopat, og hun er seriemorder, er hun jo nærmest, hun blev faktisk, så hun blev tilsat for 3 af dem, selvom den lå på sådan 22, men det kunne de ikke bekræfte, for hun skulle fanges i det. Men er 3 ikke seriemorder? Det føler jeg jo også. Eller er det 4? Jeg ved det ikke. Det kan jeg ikke huske. Nå, ja. Men jeg ser hende i virkeligheden, hun ligner sådan en heks i virkeligheden. Okay. Og det i serien, der er hun bare volddejlig. Sex sells. Det er ja. Måske bare fordi i filmen, så vil de prøve at vise sådan, eller dokumentaren, eller fandme var, at vise sådan, at hun ser bare mega uskyldig. Jamen, nej, for det gjorde hun sådan ikke. Nå, okay. Hun havde sådan en dark look, altså øjenvipper og sort hår, og der var på et tidspunkt, hvor hun sådan skulle, sådan en gammel mand og hjertemassage, men hvor hun sådan rider ham og får en orgasme samtidig. Fordi hun bare er in the fucking... Jeg synes, som om hun faktisk tænder på det. Wait. Okay. Og jeg siger, den er autentisk, okay. Bro. Det var bare... Hvad? Det var bare crazy. Det var crazy lige pludselig. Okay, så det er også bare rape only. Kind. Altså, er det vel? Altså, hun sidder bare ovenpå. Nå, okay. Altså, ude på tøjet. Okay, jeg siger. Altså, det er jo mens at sengen er omringet af folk, der kommer stormende ind og skal være med til at leve patienten op. Det er ikke, fordi hun bare er der alene. Okay. Så, og hun blev jo bare en helt. Og så fik hun orgasme, mens alle andre var rundt om. Well, det lød sådan. Det ved man faktisk ikke. Men fuck. Sygt nok. Ja. Yeah. Okay, wow, hun er ret dejlig, ja. Ja, og så prøv at finde ind i virkeligheden. Hvad hedder hun? Hvad hedder filmen eller dokumentaren? Dokumentaren hedder Sygeplejersken. Sygeplejersken? Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder i virkeligheden. Mm. Virkelighed. Hun hedder Christina Ejstrup Hansen. Ja, så prøv lige at søge på hende. Ja, yeah, okay. Ja, kan du se, hvor grim hun er? Ja. Yeah. Yeah. Hvorfor skulle de så gøre hende pæn i serien? Eller i dokumentaren? Hvad hedder hun, sagde du? Et eller andet... Christina, C-H, og så Christina Ejstrup, A-I, Hansen. Ja. Jeg blev idømt... Jeg kan egentlig også bare vise dig. Hun blev idømt 12 års fængsel i 2017. For drabsforsøg på 4 patienter. Ja. Yeah. Hun er 39 køn. Hold da kæft. Ja. Yeah. Men den er ret wild. What? Ja, okay, shit, no. Så den kan jeg befales. Ja, crazy. Grunden til så den, også fordi det er autentisk. Det er måske lidt, I don't know. Det gør bare ting lidt federe. Altså ja. Det der med, det er baseret på rigtigt. Ja, det gør det 20 gange. Det gør det så meget federe. Ja, det betyder meget for men ja. Det syge er jo, at så ser man, okay, jeg spoiler bare fuldt ud, men hende til sidst, der sådan fanger hende der og sådan noget, ja. Hun bliver bare hadet af alle, der arbejder der. What? Okay. Ja, og det, den dag i dag, Der er hun den eneste, der arbejder på sygehuset. Og alle andre fra den stue, de er bare væk. Oh. Ja, det er lidt sjovt. Well, så hun lå sidst, kan man sige. Kan man sige. Ja. Ja. Damn. Ja. Jeg har også hørt om serien før. Jeg har aldrig set den. Men jeg kan godt huske, at der var reklamer for den og sådan noget. Ja, jeg var også sådan lidt, okay, hvor vildt kan det være? Og det var også lidt langtrukne og sådan noget. Ja. Fordi de lige skulle lade hinanden at kende. Og... Selvfølgelig. Ja, men det var rimelig sindssygt. Shit. Nå. Ja. Apropos... Tre mennesker. Hvad har I lavet i ugen? He dropped the question. Jeg vil faktisk lige sige, at apropos at dræbe mennesker. Mm. Vi skal faktisk se nogen dræbe mennesker til marts. Hey, det glæder jeg mig fucking meget that's til. True. Oh. Shit, det lyder vildt uden kontekst. Men ja, det kan godt være, at jeg skulle sige. Vi skal ind og se CS Major. Vi skal ind og se terrorister. Ja. Ind og hæppe på nogle terrorister. Ja. Er det den første major i CS2? Ja, det er da så fucking fedt. Fuck, hvor crap. Men hvad? Har vi fået billetter til det? Er vi ikke enige om, at det er i Danmark? Jo, hvad tror du, vi har købt billetter til Rusland eller hvad? Men nej, men det går ind i Tyskland og sådan noget, for eksempel. Men jeg forstår bare ikke, så den sidste... Hvad gælder om den sidste major også var i Danmark? Altså i CS Go? Jo, ikke? Ej, det ved jeg ikke.
Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg var føler lige der lavet dem var, dem nej, var... undskyld, det var fordi, det var det sidste event. Det var det der blast. Okay, eller det kan også være... Ja, please måske, shut the fuck up. Jeg skal bare lade mig cook, okay? Men ja, det bliver fucking fedt. Det bliver fucking fedt. Jeg glæder mig. Også selvom man sådan, den CS, det er sådan fallen over og sådan noget. Nej. Jo, det er. Hvad mener du, nej? Heroic, bro. Carry. Men det er jo et nyt spil, sådan en ny meta. Præcis. Det er det samme med FIFA. Ja, det skal stadig de samme, der kommer til at være gode. Ja. Det er ikke fordi, Astralis lige pludselig bare back. Bra, lad os se. Simple kommer til at være ligesom... Nu skal jeg spørge, hvad jeg siger. Hvem kan jeg nævne, der er fell off? Danske FIFA-spillere. Nej, men danske FIFA-spillere. Nå. Jeg skal nævne det som eksempel. Hvem fell off? Det vil jeg ikke råde mig ud. Jeg siger ikke noget. Hvem der fell off? Ja. Jeg siger ikke noget. Den er lang, den liste, er den ikke det? FIFA-matter. Ja. Nej, vi skal være kønt. Han var alligevel bare shit. Han var bare lidt heldig. Ja, der er nok. Nogen, der gjorde det godt tidligt, og som er faldet af. Nogen, der vandt E-Superligaen tidligt. Hassan. Han har ikke vundet. Hassan fell off. Big time. Hassan player. Okay. Big time. Ja. Okay. Han får den. Han har ikke vundet noget. Bacha. Ja, Bacha. Ja, yeah, det er god. True. Damn. Der kommer en tweet senere, boys. Fast på. Ja, sorry. Nå. Ja. Det glæder mig fucking meget til. Det gør jeg også. Jeg vidste ikke, at det var sådan så stor ting, vi har fået. Jeg var bare sådan, ja, jeg er klar. Jamen, jeg troede, det var muligt for billetter. Ja, det tror jeg da. Men det er det åbenbart ikke. Claes Hansen Ole. Han så klar klokken 10. Jeg tror, det er 31. marts. Er det udkommet 31. marts, ja. Ja, han har bare købt 8 billetter. Jeg vidste ikke, om vi har 8 mennesker i Søndagsklubben. Der er også 3. Opinji, Mørns, Claes, Begge. Det er 7. Kulbe, det er 8. Ja, tilføjet sig lige Kulbe her. Ja, det er rigtig nok. Ja. Rigtigt. Der er jeg ikke enig. Jeg har smidt ham ud igen. Nice. Get him out. Ja. Ja, det er også lidt vildt. Der var ikke lige afstemning om, han skulle tilbage. Men, vi har faktisk lavet en transfer, low-key. Fordi at han har jo bare skiftet lag noget. Faktisk true. Face. Upgrade. Ja. Lidt yngre alder, sådan lidt mere potential. Ja, lidt mere fucked up. Ja. Sådan er det. Ja, det kan godt blive. Ja, men det bliver fedt. Ja. Er det i København, går ud her? Ja, jeg tror, det er Royal Arena. Så vi skal tilbage på det der hotel, der vi var i. Ja, men, Crown Plaza Hotel. Min mors veninde der arbejder jo stadig der. Okay. Bro, hvem arbejder samme sted 6 år? Det synes jeg også er lidt wild. Og så på et hotel. Du får det til at lyde som, det er mærkeligt. Ja, på et hotel. Det er sådan, se, det er bare manden, der sådan har lavet YouTube i 6 år. Jamen, jeg har ikke lavet... Okay, jeg har stadig sammen i 6 år. Jeg er eksperimenteret. Så starter man en podcast. Du ved, mix det lidt op. Ja. Og stå i en... Altså, det gør man da ikke. Et hotel i 6 år var ikke god. Vi har jo tænkt at se det der podcast i 4 år. Jamen, det er jo heller ikke 6 år. Men det er jo close enough. Ja, så du siger, at vi snor stopper den her podcast. Jeg tænker også, inden, at du, okay, så du det mener, at vi kan få den plan. Okay, fair. Ja, forstår jeg godt. Jamen, du godt, det rykker sig ikke. Du har et arbejde, der ikke rykker sig. Vi tager også alt startet fra sækkestol og bucket hat, håndholdt mikrofon til... Vi rykker en lille smule i hvert fald. Ja. Heroppe. Ja. Bucket hat så trækket lidt ned, men sådan er det. Vi skal have dem tilbage igen. Ja, yeah, we need them back. Ja. Også fordi jeg købte bucket hats i mit merch-ting for sådan 2 år siden. Ja. Jeg har aldrig fået dem. Det er fuldstændig vanvittigt. Hvad skete der med det? Jeg ved det ikke. Wow. Nå, apropos ikke at vide det, og hvad der skete med det. Hvad er sket der med, at vi skulle snakke om, hvad fuck vi har lavet i ugen? Jamen, vi har jo købt billetter. Nej, det er rigtigt. Ja, præcis. Det var rigtigt. Det, vi nice. Vi lagde ud med. Men Kraus, du startede på... University. Se mig, jeg er klog. Hvor har du fået uni-friends? Hvad laver du? Jeg er i gang med at uddanne mig. Hvad laver du? Oh my god, uddanner du dig ikke? Har du sabbatår? Fuck, du en taber. Det er jo også, det bliver meget nemmere for dig at skrue damer nu, Kraus, og sige, at du går på uni og sådan noget. Ja, det er meget behageligt faktisk, bare sådan, jeg går på uni. Sådan, når folk er sådan, okay, fint, that makes sense. I stedet for sådan, jeg har sabbatår, det går ikke. Jeg har sabbatår, jeg laver YouTube. Hvad for noget? Ja. hvad snakker du om? Ja, hører du mit liv? ja, det er rigtig nok. Ja, uni, det lyder bare, og det er jo ikke for at sige, at det er sådan, men det lyder bare mere ambitiøst. Spurgt. Ja. Yeah. Men det gør det. Yeah, okay. Ja, okay. Specielt, når du snakker med ældre mennesker, fordi the amount of sådan ældre, sådan både familiemedlemmer, eller sådan ældre, eller altså sådan andre, jeg kender generelt, ældre mennesker, jeg har snakket med, når jeg har sagt sådan, om jeg sabbat over på andet år, og laver stadig YouTube, så de sådan, ja, men du skal jo i gang med en uddannelse. Jamen, det skal du ikke. Ja, min mor, hun sagde til mig forleden, hvordan går det med YouTube? Oh, wow. Hey, big up grandma. Det er not my problem, det der, Kraus, not my problem. Nice. Jamen, det er jeg glad for, med, fordi det fucking er sjerne. Det var sådan, det nu var. Jeg gør bare min ting. Hvad siger du bare, du er freelance video editor? Hey, eller autodidakt freelance. Jeg har faktisk en god ting at sige. Ja. Arbejder inden for social media. Den er god. Ja, det er rigtigt. Ja. Men de vil altid være sådan, hvem er du ansat af? Shut up. FIFA man. Mig selv, bro. Har du ikke hørt af mig? 600 Fredberg i Isøbling. Come on. Okay. Nå, men ja, det er rigtigt. Jeg startede på uni. Startede på uni. Er det fedt? Man, that's tough. Er du allerede ikke om at læse? Ja. Yeah.
Jeg troede, det var sådan noget intro og kano og drik. Og... Der var intro... Introdagen startede onsdag sidste uge. Så for nu siden, når den her podcast kom ud. Det var sådan, det var sådan første official, altså det er introdag. Så har den navnelej. Ja, og det... Var det fedt? Hvad er det, du må sige så? Da jeg fik mit introprogram, jeg sad bare og kiggede, altså fordi det er ikke obligatorisk at tage til introdagene. Min første officielle dag var i går, mandag. Men hvis du ikke tager til introdag, så er du da også dumb as fuck. Det er også det. Du skal jo med. Ja. Jeg tror også med, at jeg var der alle dage onsdag, torsdag, fredag, var med til alle events efter om aftenen og sådan noget der, fordi man skal bare engagere sig. Du gør der sådan en kæmpe tjeneste. Og vi har også snakket så meget på podcasten, så det bliver lidt dumt moralsk, at jeg ikke gjorde det. True. Men om onsdagen, så var det selvfølgelig den klassiske, at jeg troede faktisk, at vi startede billigt afsted med det i første omgang, at vi bare lige skulle sige vores navn og sådan... Nå, men hvorfor har vi valgt tysk og sådan noget på uni? Det er sådan meget stille og roligt. Tysk. Ja. Det kommer vi til. Det bliver crazy. Men der tænkte sådan, det er fint. Man kan lige præsentere sig. Det kan være at gøre. Og så kommer de der fucking tutorer bare lige pludselig sådan. Ja, så nu skal I lige lave en navnelej, hvor... Snakker de også sådan der, ligesom på tærlig knip? Ja, de snakker ligesom... Er du fucking Silas eller noget? What the fuck? Ligesom Silas. Nej, de snakkede bare... Meget normalt, men når man sidder i den situation, tænker bare, shut the fuck up. Du fucking tjener op lige nu. Fordi de kommer ind og siger, at vi skal lave den der klassiske navnlej, hvor du siger dit navn, og så bagefter skal du sige en madvare, som har samme forbogstav som dit navn. Nå, vi ser et dyr. Ja, det tror jeg også, det var første, for den har jeg også lavet før. Men de mixede lidt op. Shit. Det er når man går på uni, så er det bare next level shit. Du sagde mayonnaise. Fuck, den var god. Det gør jeg ikke. Hvad sagde du så? McDonald's? Medistar. Oh, McDonald's, bro! McDonald's mass. Også fordi du går ind, og så er du bare kontroversiel, fordi du siger, Medistar. Nej, brother, det hedder Medistar. Nej, jeg siger Medistar, fordi jeg skal lige lægge linjen og sige, hey, vi er på Fyn. Respect the game. Hvis du har sagt McMass? en opportunity, du har misset. McCrowst. Du har været klassen flown der. Ja. Straight up. Man kunne have lagt barn højt fra starten af, det kan jeg godt se. Men også fordi, den gik jo... Det gik sådan i rundkreds, så der er en, der starter med at sige det, og så er den ved siden af, jeg skal sige vedkommendes navn, og så er deres eget, og så videre rundt. Og gæt hvem, der sad til allersidst. Det er igen skill issue. Det skal jeg. Også fordi, der var jeg igen. Det er fra start af, vi giver indtrykket af, at jeg er et sødt menneske, fordi vi sidder sådan i en rundkreds, og den starter enten i den, altså hos mig eller hos ham. Hvis den starter ved mig, så er jeg den første, hvis den starter hos ham, så ender jeg med at være den sidste, for han var efter mig. Og jeg sådan kigger på mig sådan lidt sådan, skal vi slå sten, saks, papir, eller sådan noget. Og jeg er bare sådan en good guy, og bare siger, du starter bare, bro. Men så skulle du nævne alle rundt. Så jeg skulle sige alles navne og deres lortemadvarer. Hvor mange var 17 eller sådan noget, 16-17. Fik du dem alle? Ja, jeg kunne næsten alle. De eneste, jeg ikke kunne, det var de to sidste før mig. Grimme mennesker. Ikke rigtig, nej. Grimme nørderne. Nej, bare... De dem du aldrig kommer sad, til at snakke med, som siger... To mennesker, der sad før mig. Det var en af dem dværge? Nej, faktisk ikke. Glemmer altid navnet på dværge. Hvad? Det ved jeg ikke. Nå, men ja. Men jeg havde de der fucking intro. Det er sådan, lad nu være. Altså, kan vi ikke bare møde op og bare lave et eller andet, i stedet for, at vi skal sidde og lade som om, vi synes, det er det sjoveste i verden, at finde på noget, som vores navn starter med. Skulle I også sige, hvorfor I var startet på uni, eller det her? Ja, det skulle vi også. Det er også en god klassiker. Det er en classic. Og jeg sagde faktisk bare, jeg synes. Altså, tysk har været et mega grimt sprog, men alligevel er jeg havnet her. Okay, han prøver virkelig at være klovnen. Også fordi der var en, altså, der var der, så hun er tysker. Oh. Så det var først bagefter, at jeg for mig, jeg har bare lidt disset helt i en stamtræ. Ja. Nej, fordi det dansk, hvis folk siger, at dansk er grimt sprog, så er vi sådan, fair. True. Det er rigtigt nok. Men ja, men det gik ellers fint nok, og det har da været hyggeligt, vi har været ude at bowl, og jeg ved ikke hvad. Og jeg har åbenbart også fundet ud af, at tysk studiet, det er bare, hvis du kan lide druk, og fest. Tyskstudiet, it's for you. Oh, well, det giver mening. Ja. Yeah. Nej, de er spierbar og sådan noget. Præcis. Er det ikke tysk? Jo. Kåre, hvad? Tysk? Ja. Zwei Große og sådan noget. Ja, det er faktisk primært den, jeg havde tanken. Ja. Jeg skulle bare for memes' skyld, og så skrev mig ind på samme tid med Cross. Og så bare dukket op. Det var den sygeste prank. Kunne vi bare gøre det? Du kan vitterligt bare, altså, du må faktisk møde op til undervisning på uni. Du behøver ikke at være tilmeldt. Det er åbent for alle. Det eneste forskel er, hvis du tilmeldt fad, det er, at du kan få SU, og du skal selvfølgelig til eksamen. Så jeg kan bare møde op med dig? Ja, det tænker jeg sig, det er. Du er velkommen. Må jeg godt komme med? Kunne du så ikke sjove fag? Det er ligesom, når forældre tager et barn med på arbejde. Ja. Jeg skal med, Kraus. Jeg har taget Mathias med i dag. Og det er mand, der bare sidder, Hvad er din erfaring med tysk?
Jeg fik 0-0 i folkeskolen. Bro, ja. Jeg har for at blive bedre, okay? Ja. Men det er sjovt, fordi jeg havde faktisk tænkt, at nu havde jeg snakket så åbent om, at jeg skulle starte på tysk i flere måneder efterhånden, at jeg sad et eller andet sted og tænkte, der var muligheden for, at der var en, der kunne lave den sjoveste prank. Bare møde op og bare fuck med en fuldstændig. Oh, ja. Man kunne bare være den, der sådan rigtig irriterende type. Men det kan man tage også nu, hvor du har sagt, man bare kan møde op. Det er ret nok, ja. Men de ved ikke, hvornår er undervisning, så get fucked. Get lost. Vi finder det. Ja. De kan bare møde op klokken 8 og bare vente på, ja. Jeg kan bare så det tryhard. Ja, yeah, true. Men, så jeg kunne faktisk bare pulle op og være sådan, Mads, skulle du da pisse dig selv i bukserne i min klasse? Langt til siden. Eller bare endnu værre. Hvor er du kommet ud af fængslet for pædofili? Stærkt! Hey, let's go, my guy. Hey, jeg ved godt, du gjorde det der ved min lille søster i 3. klasse. Men du er tilgivet. It's all good, bro. We good. Hun var alligevel halv tysker, så det er lige meget. Oh, det er tysk, det her. Fuck, shit. It makes sense now. Jeg går bare igen. Shit. Oh, man. Ellers var det god. Crazy noget. Men altså, ja, det var fint at starte. De er flink nok. Ja, folk er pisse fede. Og det er tutorerne også, og sådan noget der. Men som jeg sagde før, altså, fuck, det er bare druk. Altså, det er virkelig bare, om torsdagen, så havde vi bowling, og så de andre var sådan, der havde været med til bowling, sådan, nå, hvad, skal vi ind på Vigus og få noget drik, eller hvad? Vi havde bare sådan test dagen efter om morgenen, sådan sprogtest, for lige at se vores niveau, og sådan, det er godt nok offensivt spillet, men fair nok, jeg tog sig ikke med, og jeg er også allerede inviteret til, ja, der er landskamp der på torsdag, og sådan noget, og vi var nede i vores fagrådslokale, som man har. Der ligger bare, bro, jeg har aldrig set mig alkohol i stedet før. Ja. Kæft, det er crazy. Ja, det så, bliver alkoholiker. Ja. Så hvis man kan lide at drikke. Tysk, jeg tror ikke blot det er tysk. Jeg tror bare, det er uni. Generelt nok. Jeg skal også til at sige, der er altså nogle tidspunkter, hvor for eksempel Mørns, ikke, hvor sådan, så har jeg hørt, at han skulle skrive de der fucking 20 sider og så videre. Det er en del af tingene, selvfølgelig også. Men jeg tror faktisk, jeg godt vil kunne klare det, når man har de der kun 2 timer dage, eller det ikke er obligatorisk at møde op, ja, og så videre, Sådan, ikke fordi jeg siger, det er nemt, men jeg siger bare sådan, det kunne man godt. Det er meget fleksibelt. Ja, præcis. Det kan være sådan på, hvad man tager. Hvis du tager Pindis uddannelse, det bliver tungt. Så skal du nok finde out of fire. Ja, det gør, at du obligatorisk møde op, men jeg vil nok møde op. Jeg vil nok rigtig meget møde op, hvis det var Pindis. Jeg ved, altså, det er så avanceret Pindis, at jeg glemmer altid, hvad det er, når jeg kan aldrig huske. Han kunne ikke engang selv sige det. Hver gang folk spørger om sådan, det er en længere historie. Ja, det er en form for ingeniør. Hvad fuck betyder det? Altså, det er et crazy ansvar. Hvorfor har jeg læst et avanceret en, at man ikke gider at forklare det til det? Ja, fuck, man læser. Er det ikke vildt? Det skulle vi bare gjort med YouTube. Ach, det er for avanceret. Ja, jeg er basically social medieintrigør, tror jeg. Du kan ikke sige en ting. Jeg kunne ikke engang sige det. Var det ingeniør, du prøvede? Eller entreprenør? Entreprenør, det var det, du prøvede. Oh, wow. Prøv lige at sige det igen. Entreprenør. Entreprenør. Ja, jeg er noget inden for social media marketing entreprenør. En intakt advokat. Ja, det er godt, mand. Autodidakt, det er et godt ord. Hvad? Jeg føler, det er navnet for en playlist, eller sådan noget. Autodidakt? Det lyder bare som en dark playlist, der kører bare auto. Autodidakt. Autodidakt betyder bare, det er selvlært. Okay. Ja, det er de der fancy ord. Hvad siger du det så? Autodidakt. Autodidakt. Didakt, ja. Nå, jeg er autodidakt inden for YouTube. Nej, ikke inden for YouTube. Så social media, autodidakt inden for social media marketing. Marketing? Hvor kommer marketing fra? Nå, det er fordi, jeg brander, da jeg havde din hoodie på JK, der er rigtigt. Meget smart. Ja. Nå. Men ja, det har været fint nok at starte op, men shit, niveauet er også bare højt, for der blev bare snakket tysk i undervisningen. Så i går, jeg møder bare op, og jeg er shit, jeg tror, jeg fattede 5% af, hvad der blev sagt. Shit. Og det er mega intimiderende, fordi jeg føler, jeg er gået fra, at da jeg gik på det der overbygning, hvor jeg havde tysk B, der gik jeg fra, at jeg var klart den bedste i klassen, til at jeg nu er klart den dårligste i klassen. Men er du det? Det har jeg virkelig en fornemmelse af. For der er, ikke fordi det sker mega tit, men det er sket flere gange, end det er behageligt, at læreren har sagt et eller andet, og næsten hele lokalet har grint. Og jeg har siddet og været sådan, hvad sagde han? Og du er that guy. Ja. Du er som den hvide person til et sort stand-up publikum. Ja, lige præcis. Wow. Shit. Yes. Jeg kan slet ikke forstå det. Du er typen, der sådan var akademispiller og rød op på første holdet. Yep. Lige præcis. Man troede lige, han havde det, og så nej, kommer man der. Man kan ikke. Wow. Og det er bare noget, der går i hjernen på en, altså fuldstændig. Ja. Det man bliver helt usikker lige pludselig. Det gør man virkelig, ja. Det er vildt ubehageligt. Ja. Tænk, hvis de bare sidder alle og griner af dig.
Det er ikke engang en lærer. Læreren sidder sikkert bare og siger, øh, Mads, derovre, han fatter ikke, hvad jeg siger nu. Griner ham. Nå, okay. Shit. Så sagde du bare, så begynder han, fuck, det var ikke mig. Det var meget sjovt, det er. Så er det bare sådan, grin, hvis I er gay, og så er du bare den eneste, der griner. Jeg gør lige der. Nej, shit, så bliver der stille. God damn. Ja, men det er, så det har været, det har været lidt hårdt. Men du klarer den? Ja, ja. So far, so good. Nice. Ja, ikke næste måned. Jeg har ikke droppet nu. Lad os, vi har en gruppe. Jeg har en også gruppe, ligesom. Ja. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor har vi ikke lavet en gruppe? Jeg tænker, vi vil lave en klassiker. Hvad sker først? Kraus dropper ud af uni, eller Kevin dør? Bro, Kevin dør umuligt. That's a close one. Og det var altså... Hvornår er du færdig med uni? Om 5 år. 5 år? Ja. Jeg Kevin, ikke dropper ud, selvfølgelig. Der har Kevin altså fået sin erstatning, der også er død. Kevin, ja. Det er faktisk god chance for det. Det er værds ved det hele. Ja, det er ret kritisk. Jamen, ja. Ja, lad os se. 5 år? Ja, det er fucking crazy. Så det er 2028, du drønne. Det lyder mega langt væk, men ja. Sådan, det er ikke vildt at tænke på. Jeg er 29. 29 den tid. Vi til Vegas. Bro, jeg er så gammel, som hvor Pinchy er, når jeg er færdig. Wow. Det siger sådan noget om, hvor old Pinchy er lige nu. Ja, ja, det lyder ikke så vildt, da du sagde det. Nej, det vil sige, at Pinchy er 34 til den tid. Det lyder... Det er sådan, wow. Damn. Okay. JK er 30. Stop. 31. Ah, jeg er 30. Du er 31, ja. Jeg er 26! Men hvad er jeg så? Om 5 år. Nå, shit. Jeg er det, jeg gør nu. Sikkert. Man er den bare young gun derovre. Mm. Det er så vildt. Altså, nej, det er crazy. Det gør mig depressive, for at tænke på, lad os bare. Jeg har faktisk en god announcement. Har du det, mand? Til november. Jeg kører november. Gør du virkelig det? Ja. Okay. Jeg kommer til at gå med overskæg ud hele måneden. Det er kun fordi Laura, hun ikke er hjemme. Da jeg sagde det til hende, jeg var sådan, hey bro, det kunne være ret lidt. Og så var hun sådan, godt jeg ikke er hjemme i den periode. Så var sådan, hvad fuck mener du? Åh, det bliver godt. Det glæder mig til at se, Matt. Yeah. Også fordi det skal være kun overskægget. Ja, lige præcis. Jeg barberer alle andre rundt om, som jeg plejer. Nice. Det glæder mig til at se. Ja, ja. Det er god snak. Du kommer til at ligne til det, Lasse. Det er der planen. Ja. Så tænker jeg lige at gøre det sådan lidt smallere. Så ved jeg godt, hvem jeg ligner. Okay. Ja. Yeah. Okay. Måske ikke. Så bare tage med Kraus til undervisning. Ja, præcis. Jeg tager min ven med. Meget stor supporter. Kom også bare i outfittet af det. Okay. He's been back. Det var sådan engelsk. Ja. Men det er fordi vi... Du kan ikke bare tage jo, det. Okay. Og så som dansker mixer vi også engelsk op, så det gør de også i Tyskland. Selvfølgelig. Hvis du vil sige det rigtigt, så er det ikke been Zurück? Ja, jeg er tilbage. Ich bin Zurück. Og så alle bliver stille, så er bare sådan, scheisse. Nice. Okay, ja. Nok om det. Ja. Damn, jeg er 26. Det var spændende, og det skal nok lige godt. Fucking 5 år, mand. Det bliver crazy. Udover det, en anden ting, jeg bare generelt har gjort meget, bare kørt bil. Fuck, det er bare fedt. Altså, jeg forstår virkelig godt det der med, folk siger nu, fordi jeg har altid hørt folk, der er sådan, klokken 9 om aftenen, man har bare lyst til at bare lige trille en tur eller sådan noget. Altså, jeg tænkte, hvorfor har du det? I get it now. Det er fucking fedt. Særlig nummer for kørekort, der gør, synes jeg, altså, mine venner spurgte mig sådan, kan du lige køre, altså efter skole, sådan, kan du lige køre sådan ned på Kolding Station? Og det var sådan en totalt omvendt vej i forhold til, hvornår jeg skulle hjem, så vidste jeg bare, at jeg skulle ud på en længere tur, og det var fedt. Ja, præcis, man har bare lyst til at være sådan, ja, hvor kører du hen? Altså, Helena skulle for eksempel noget i weekenden, så jeg kørte hende bare derud. Det var helt ude i, var det Bolbro eller sådan noget shit. Så det var en lang tur, der var sådan, hell yeah. Mm. Og ellers så bare generelt, hvis jeg skal noget med min far for eksempel, jeg skulle hjælpe ham med noget på genbrugspladsen, så var jeg bare sådan, hey, må jeg spørge, skal de ikke bruge bilen på noget tidspunkt? Jo, det skal de. Okay, jeg skulle også sige, du kan jo ikke bare få den. Nej, det er også det, der problemet. Det er der lidt tænende. For jeg brugte den jo også, da vi skulle watch along i søndags. Der var jeg også sådan lidt, skal de bruge bilen senere? Nej, det skulle de ikke. Okay. Må jeg så lige låne den gang? Hver dag, der skal de vel bruge den? Altså for eksempel nu? Det er også det, så jeg kunne for eksempel ikke tage den i dag. Nej. Men jeg var også til morgen på det punkt, okay, det skal ikke være sådan, at jeg bare skal køre herude hele tiden, fordi det her, det er en rigtig god måde for mig at få motion på, hvis jeg cykler helt herude. Så jeg var sådan lidt, okay, altså, man skal også passe på med at abuse det for meget, fordi det kan hurtigt blive, man kan hurtigt dårne den af. Og der er lidt køling bare, fordi du betaler ikke benzin, sikkert. Og det har jeg sagt ikke også nok. Det har jeg sagt nok, sikkert. Okay. Ja, det er bare lidt problem, fordi altså, den bil, den suger. Den kører ikke langt på literen. Nej. Oh, wow. Sådan 9 kilometer på literen eller sådan noget. Ja, 9-13 deromkring. Selv min bil må køre sådan 16. Ja. Det er ikke godt. Skal de ikke have noget hybrid eller sådan? De slår mig som typerne. Ja, åbenbart ikke. Han har hvad? Hybrid. Ja. No, var det ikke også det, du sagde på et tidspunkt, du troede, de havde? Jo, jeg troede, det var hybrid. Ja. Men det er bare fordi, jeg bare tænker automat gear hybrid. Ja, det plejer det også at være jo, men det er sgu en benzinbil. Ja. Men, men den er automatgear, og det er også det, jeg faktisk snakker med dig om. At det er lidt det, der er problemet, fordi altså, automatgear er det mest... Altså,
altså du kan have 0 IQ. Det er basically en radiobil. Og køre automatisk. Ja, fuldstændig. Altså, det er så nemt. Altså jeg er på det punkt, hvor jeg oprigtigt vil sige, enhver uden kørekort kan køre en automatisk bil. Ja. Det er ikke svært. Måske lidt modet, men ja. Well, nok en dårlig idé at gøre det. Bare trafikuheld. Men, der var grøn lys, du skal vende til venstre. Modkørende, vend på mig. Yes, sir, jeg kommer lige fra hæsten her. Men sådan selve det der med, for der er jo sjovt nok ikke noget koblingspunkt. Der er ikke noget gearskift og alt det der. Ja, det er så nemt. Det er nok det vigtigste faktisk at få øvet frem for at selv køre. Ja, fordi som du selv siger, sådan, det er jo, når du godt kender det, de basale ting, så kan du godt gøre det. Ja, jeg er stadigvæk spændt, når du skal, fordi du sagde, at I skulle købe bil, men det var sjovt nok ikke med automatgear. Om et år, vel og mærket. Ja, præcis. Jeg, altså, lige nu ligner det, at det bliver sådan, vi begynder måske at spare op, så om et års tid vil vi købe en bil. Og jeg vil rigtig gerne have det. Skal være en manuel gearbil, for jeg vil gerne lære det. Ja. Og som du siger, ja, om et år. Hvis jeg først om et år igen skal lære at køre manuel gear, fuck. Jeg har glemt det hele tiden, så jeg skal starte på et nyt hold, altså. Well, again, det tog dig 2 uger, så var du færdig lige. Ja, præcis. Så Jørgen er bare igen. Hvad så? I'm back. Hvad var det nede, Matt? Ishvin back. Nej, det var ikke. No, man, one job, brother. No. Var det der Zurück eller eller andet? Ja, jeg tjekker, han kan det. Zurück? Var det Zurück? Ja, ich bin Zurück. Zurück. Sådan, Matt. Scheisse, disse vandfilm. Yes, anyways. Lad os bare komme et ord. Jeg ved ikke, hvad han sagde. Vandfilm. Tjønåndegas. Jeg vidste, hvordan siger du det? Jeg tror ikke, du siger noget overhovedet. Jeg kan lige skal øve mig at krasse noget på start. Det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Jeg tror det. Jeg tror måske faktisk, hvis det bare bliver væk, Matt. Ja. Anyway, stod det. Jeg har ikke rigtig lært så meget. Nej. Jeg har kørt bil, og jeg har lært at tale tysk. Eller det vil sige, jeg har følt, at jeg ikke kan finde at tale tysk. Har du drukket meget med dem der? Nej, faktisk ikke, fordi jeg har jo ikke rigtig sådan deltaget i drukdelen. Og hvis vi er fx ude at bowle, så bestilte de øltårn. Jeg drikker ikke øl, så er bare sådan stik med cola. Mm. Ja. Men altså, jeg synes det finder, at der er så mange arrangementer. Ja. Yeah. Det gør det hyggeligere. Sådan, altså, man bare automatisk med på det der, og bare lige for at confirm, fordi vi har sagt det så mange gange før i podcasten, det der med at være med i introdagene, og være med til de der sociale arrangementer. Ja. Om du drikker eller ej, det er fuldstændig ligegyldigt. Altså, jeg kan mærke, hvilken forskel det har gjort for mig, og jeg kan mærke, hvor meget jeg faktisk føler, jeg går glip af, når jeg ikke har været med, for der har været semesterstartsfest på uni, for eksempel, i fredags. Hvem var, du var ikke med? Nej, jeg var ikke med. Hvem var kunstnere? Suspekt kom med som surprise-gæst, faktisk. Okay, sygt nok. Ja, og det er sådan lige det eneste. Jeg ved, der var andre kendte, jeg kan slet ikke huske det overhovedet. Der er også noget generator. Det er på fredag. Oh, wow. Ja. Skal du med? Nej. Nej. Skal du? Nej, men jeg har set line-up, det er faktisk ret fedt. Det er sådan noget, Casey kommer. Ja, Casey. Casey, han er sådan på min liste over, det gad jeg godt se. Allerede det er et Kimme W. Og fanden er der ellers? Der er Jax, selvfølgelig. Jeg har ikke tid, jeg har en kamp at fokusere på. Oh, jamen det var flere dage. Ja. Jeg har ikke tid der. Der hvad kalder jeg? Jeg recover der. Oh. Okay. Nu tjekker jeg lige generator. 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 Jeg kan også lige hurtigt prøve at se, om jeg kan finde... Okay, der kommer faktisk bare normale generator frem. Ups. Det kan godt være, at jeg skulle skrive festival, det hedder bare. Program. Ja, 8. og 9. september. Der er Casey. Han er fredag aften kl. 11, så kan man godt lige efter kampen. Det er bare... Malte Ebert, Hjalmar, Lamin, Gops. Gops. Det er sjovt, jeg allerede har hørt om, men alle snakker om ham lige pludselig. Det er fordi, han havde den der, så baby, tag det roligt, na-na-na-na-na-na-na. Ja. Siger mig et eller andet. Det er sådan, okay. Det er vel nærmest, jeg ved ikke, om det er nummer 1 lige nu. Nå, men jeg kan også, jeg kan komme kan med... Tjek? Jo, det er tak. Ja, tak for sidst, lige nu ligger nummer 1. Okay. I Danmark. Den er også god. Semesterstartsfesten, line-up var faktisk rimelig godt. Italo Brothers, Savers, Too Many Left Hands, Top Gun. Åh, virkelig? Ja. Både Suspekt og Top Gun? Ja. Okay. Også fordi, altså om lørdagen var det jo surprise, der har bare stået surprise, det var så suspekt. Ja. Så var der Ida Lauerberg, de danske hyrder, Emil Lange, Lord Shiva, Niklas. Virkelig? Okay, sygt nok. Faktisk er det okay, Lange. Men generelt, også det, jeg var der dengang, sammen med Merns der kom Top Gun også som surprise. Ja. Og jeg troede, det var bare playback, sådan en koncert, fordi de havde også lige spillet Justin Bieber, han var der jo sjov nok, ikke? Nej. Og så kørte de sådan Top Gun, sådan, sygt nok, fandt ud af sådan dagen efter, hvor der bare billeder og sådan, nå. Det var ham. Ja, fordi jeg sad her. Der var et telt, og så var scenen. Ja. Eller scenen var sådan langt op. Så jeg kunne ikke se, jeg kunne bare høre det. Ja. Men det var sgu god nok. Det der, de kan eller noget, det der semesterstart der. Vildt nok, at man, ja, bare for et universitet, laver en 2-dags festival. Jeg respekter det. Ingen lidt crazy, når man tænker over det. Jeg respekterer det. Så ja. Yes. Ja. Men anyways, moral of the story is deltage i introdagene. Ja. Yeah. Det er ikke for sjovt, vi siger det. Det er en kæmpe fordel. Så, ja. Ja, så tænder vi for...
Yes. Og hvis nogen har tre generatorbilletter, så sender jeg lige. Okay, jeg står, ja. Så kan vi sikkert. Så er der content til podcast. Det er der nemlig sådan. Er der? Bare Casey lige joiner og sådan noget. Fuck, vi skal have mange podcasts i weekenden, mand. Hvis vi skal have dem der med. Ja, rigtig. Ja, det bliver ikke godt. Lidt mange. Ja. Jeg kan lige skrive til Sønder. Jeg kan lige hugge din bro Olli op. Er ikke han hedder? Olli. Hedder han ikke Oliver? Nå, Casey. Ja. Det, hvad? Hedder Casey? Han har sikkert en god ven, der hedder Oliver. Hedder Casey Oliver? Det tror jeg, han gør. Bro, jeg kan ikke tage ham seriøst, hvis han hedder Oliver. Jo, okay. Men jeg kommer faktisk til at kigge på ham på en helt anden måde. Så. Okay, men Gilly, ved hvad han hedder? Hvad hedder han? Kian. Ja. Se, det... Nej, det jo, nej. Jo. Nej. Kian, fordi Kian er sådan et plastik P-navn. Exakt. Olli er det også sådan lidt... Han hedder Oliver, den er god nok. Ja. Jeg kan ikke tage ham seriøst. Nej, det er vildt sådan, nej, jeg hedder Oliver. Okay. Ja, prøv Oliver, tage... det lyder som den hvideste dansker ever. Prøv lige at tage Branko. Siger man, der hedder Mads. Det er true. Jeg er jo også hvid, men Casey er jo faktisk, altså... I don't know. Hvad er det Branks, han hedder? Branko, han hedder Benjamin. Se, det er også bare sådan lidt... Benja. Når man ser ham... Så, ja, så tænker man ikke. Du tænker ikke Benjamin. Så Benja. Det er også rigtigt. Men den allersjoveste, jeg ikke kan komme over, det er 50 Cent's rigtige navn. Oh. Hvad er det, han hedder? Curtis. Oh. Curtis. Prøv lige at tage Elton John. Elton John. Han har vist et fuck... Han hedder ikke John. Men det hedder Elton John, ikke Elton John. Nej, okay. Han har et fucked up navn. Jeg tror, det er Elton John. Altså, jo, altså, han hedder Elton John. Men ved du, han hedder ud over det? Elton Hercules John. Er det, så, er det den var? Han hedder Hercules. Det er den var, ja. Var det sygt? Okay. Ja, der er nogle af de der, de har bare nogle fucked up navn. I got you. Akon. Ja, det tæller ikke. Alijavne, Damala, Buga, Time, Poro, Naka, Lululu, Badara, Akon, Tiam. What, det lyder no, som det er, om, hvor jeg snakker tysk eller et eller andet. Holy fuck. Det er så vildt. Oh, er det? De var vitterligt bare som, vi skal finde på et navn. Yeah. Kvæg, som var nede på tastaturet. Det var mit kørekort, han må have egentlig. Okay, skal jeg lige prøve at se. Wonderful, weirdly celebrity baby names. Okay. Jeg skal lige se. Well, der er jo alle de der Elon Musk-børn. Oh, ja, yeah. Det er rigtigt. Det er også helt sku i hovedet. Der er bare nogle, de har bare fucked up navn. Også selvom de hedder noget, man tænker, okay, det er et normalt navn. Men så hedder de bare noget helt andet. Det vil også... Der er faktisk mange af dem, hvor man bliver overskåret det, at deres kunstnernavn ikke er deres rigtige navn. Ja. Nu kan ikke lige huske. Men det er vel for at adskille tingene. Ja, ja, 100%. Ja. Der er også mange, der mener, at de kalder deres børn mærkelige navne, fordi de egentlig giver dem et andet rigtigt navn. Ja, så giver de dem de her rigtige navne, eller falske navne. Det er ligesom, jeg har også en påstand med, at de rigeste mennesker på jorden, kender vi ikke. Jeg tror, de er så rige, at de betaler sig for ikke at være i offentlige sådan. Det er sådan noget Illuminati shit. Sådan noget. Sådan noget hvad? Illuminati? Mm. Noget, der minder om det. Ja, okay. Jo. Jeg tror, det er umuligt, at der ikke er nogen, der er så rige, at de ikke kan skjule sig. Nej, der er nok rigtigt. Fordi altså, for eksempel Bill Gates barnebarn, hun går bare på en normal skole, og alle ved, hvem hun er. Alle ved, at hun er Bill Gates barnebarn. Ja. Der kom det der billede frem, da hun var til prom. Ja. Han så meget glad ud, ham der følges med hende. Det kan jeg så. Han har fået det back. Præcis. Så jeg tror, der er nogen, der ved, at de er skjulte. Ja. Det tror jeg. Det er fair. Det tror du ret. Nå. Ja, men ellers, jeg har ikke været skjult den her uge. Jeg har lavet en lille smule YouTube, så folk kan se mig. Selvfølgelig lavet lidt watch along her. Selvfølgelig. Været til kamp. Ja. Ja. Sidste kamp uden mig. Jeg spiller resten af sæsonen. Hey. Ja. Det er du har lovet, jo. Sagde jeg ikke eller andet? Jo. At du ville spille resten af sæsonen, og hvad, det kan ikke huske, hvad... For hver kamp, jeg missede, vil jeg give en kasse øl til. Det er rigtigt. Ja, og vi har også allerede planer om, at du bliver ikke udtaget. Men, jeg vil sige, at lige her på fredag, der er 11 clients, videre, så det vil gøre det lidt... 11? Og sidst tjekker jeg, var der 8. Fuck, jeg er så skuffet over Birkne. Hvorfor? Det er helt vildt, hvordan vi sidste sæson gik fra at skulle sortere folk fra, ja, til nu at skulle mangle folk. Enig. Jeg ved ikke, altså der er nogen, der står for det sådan noget højskole, og så er der bare, jeg tror bare, folk de begynder at arbejde mere, eller et eller andet, så er der nogen, der rejser, så er der noget ferie, det er, hvad det er. Ja. Men da jeg sad og kiggede på, hvor sådan, det er bare, der er mange, der ikke rigtig sådan svarer, om de kan, så går ud for, at de er bare forsvundet. Det gør man. I don't know, men... Men får man ikke bøde, hvis man ikke sådan svarer for en vis periode, eller? Nej, det tror jeg ikke. Det burde man gøre. Det sagde jeg til mit gamle hold, kan jeg huske, at man burde bare gøre sådan, at prøv at, hvis I ikke svarer inden for altså 48 timer inden kampstart, så får I bare 10 kroner bud. Ja, det burde man gøre. Og så mit gamle hold, det var selvfølgelig sådan, I ved da ikke af med penge. Nej, men så fucking svar. Yeah. Skal du ikke af med penge? Også fordi man kan så sige, at mange af dem, der svarer, hvor de, hvis de så svarer nej, altså hvis de alligevel ikke kan, og de svarer nej, så får de bøde, fordi det er tyndt arbejde. Ja.
Så kan lige så godt bare satse på, ikke, at de bliver fanget, og så bare ikke svare. Ja, ja. Præcis. Men ej, det er lidt... Det er sgu lidt ærgerligt, at vi føler, at vi har fået disse hold, vi får lidt nye spillere til, så er der bare en del, der lidt forsvinder, og så får vi bare ikke opbygget noget momentum. Også bare alle, vi møder. Så sådan, okay, vi møder nogen, der er dårlige, så trækker de sig. Og alle andre, det er folk, der bare har vundet alle deres kamp. Og det samme fredag, de har også bare vundet tre... Nej, de tager faktisk weekenden, tror jeg. Men inden da, der havde de vundet 2-2. Det er fint. Fair. Ja, den er ikke helt god. Og tør lidt i den ene kamp. Vi skal kæmpe med om titlerne. Ja. Det bliver... ja, skal du med os ind, Klaus? Hvornår er det? Fredag. Klokken 18-19 stykker. Hvorfor spiller I også på sådan et tidspunkt? Well, og det er ikke Katteminde. Du elsker at køre, siger du. Ja, men jeg vil faktisk også sige, altså det der oprigtigt trækker dig op, det er, at jeg kan køre til Katteminde. Ja. Det kunne faktisk være også fedt. Fordi det er sådan godt med, at jeg skulle lige, ved, chille med en minigolf som warm-up og sådan noget. Really? Ja, men... Det er bare et mærkeligt tidspunkt. Fredag klokken 18. Ja, yeah, det synes jeg også. Altså, jeg gider det. Det er bare sådan alle dage, sådan helt, det havde været bedre med sådan lørdag. Ja, præcis. Ja, yeah, men også fordi at første hold, de spiller normal kamp fredag, så jeg tror også, de spiller fredag. Og vi har nogle af dem, der ikke spiller så meget på første hold, som ofte plejer at spille for os. Oh, ja. Så de kan få lidt mere spillet. Men de kan så ikke spille, fordi de er stadigvæk udtaget til første holdet. Gør man ikke spiller så meget, men de er der stadig. Så ja, dem har vi heller ikke med. Nej. Så derfor så lugter det da også af, at det bliver en tynd trup. Og for eksempel her i weekenden spiller jeg 90 minutter, og jeg har aldrig været så død i mit liv. Nej. Altså udover det var sådan ret varmt. Men også fordi dem, vi møder... Jeg tror i anden halvleg, jeg tror 90-10 boldbesiddelse. Så det var legit løb rundt. Jeg tror ikke, jeg rørte bolden mere end sådan 3-4 gange i anden halvleg, hvor det nærmest bare var clear den eller sådan noget. Ja. Så det er bare løb rundt. Jeg var nærmest 6'er den her kamp. I hvert fald nice. I anden halvleg. Det æder mame hårdt. Og så kan jeg bare kigge ud på bænken. Og det er... Jeg tænkte, jeg bider det i mig. Så har jeg ikke sagt meget. Fordi det er også folk, der lider. Og nogen, der ikke spiller så meget fodbold. Og nogen, der ikke har spillet fodbold. Mm. Og jeg ved ikke, hvor det er kommet fra, for jeg synes egentlig, vi har haft potentiale til at kunne stille en 14-mandstrup, hvor jeg tænkte, det er sgu egentlig meget godt. Ja. Men nu kan jeg se, nu begynder det at ligne, at der er mange, der lider på det fodboldtekniske niveau, men også formmæssigt. Ja. Så vi tager folk med, der nærmest ikke spiller fodbold. Præcis. Så går jeg back. Ja, yeah. Men vi tabte 2-0. Det var lidt ærgerligt, fordi vi skulle møde et hold, som har både C1-hold og C3-hold osv., og deres C1-hold, de spillede fredag, og deres C3-hold skulle spille fredag. Mm. Men trak sig. Ja. Så de kunne tage nogle C3-spillere med til kampen dagen efter. I stedet for bare at spille med deres C4-hold. Yes. Så det gjorde det sådan ret svært. Fordi de bare tog spillere med ned. Og så havde stillet... Altså, hvor mange afbud havde vi? Det var jo helt sindssygt. Der var i hvert fald spillere, jeg ikke kendte, der var på det her hold, som vi skulle spille med. Ja. Og ja, det var hårdt. Men jeg synes egentlig, vi kæmpede meget godt. Og holdt dem på 0-0 i... Ja, en time, tror jeg, eller sådan noget. Ja. Ja. Så det er lidt ærgerligt, at det ikke rigtig kunne blive til mere, men det var aldrig nogensinde en kamp, jeg tænkte, den går vi hen og vinder. Nej. Så skulle det være en omstilling. Vi havde egentlig omstillingschancer i starten, men ja, det førte ikke til noget. Men ellers bare fint at komme i gang, få spillet lidt med fodbold. Jeg er dog ikke sikker på, at jeg spiller fredag. Hvorfor ikke? Jeg tror, jeg har overbelastet min akillescene. Efter, jeg skal lige se på det. Det er bare overhovedet ikke blevet bedre. Okay. For efter kampen, så der om aftenen, så skal jeg ud og handle, og så skal jeg bare fucking rundt og gå på den. Så tænker jeg, okay, det kan være, jeg har brækket om, eller fået en stemning, jeg ikke lige kan huske. Forhåbentlig bliver det bedre, og det var bare lørdag aften. Ja. Nu er det bare tirsdag, og altså, jeg halter, når jeg går. Ej, fuck. Og jeg kan bare mærke, hvis jeg klemmer ind på den her, så kan jeg klemme fuldt ind. Ingenting. Hvis jeg bare niver lidt ind her, så gør det ondt. Mm. Så den er virkelig bare overbelastet. Ej, og det er sådan, hvis jeg river den, så er det 9 måneder. Well, yeah. så det har jeg sjovt nok ikke lyst til. Ej, okay. Så jeg skal lige... Har du en god at holde ro? Ja, men jeg håber trods alt stadig, at jeg kan spille problemer. Det er ligesom mig, at trænge for strækning efter 5 minutter. Ja, det er præcis. Tønd afud, hvis du ikke kommer i hvert fald, Imo. Ja, der er 15, der har sagt nej. Det er sygt. Ja, det er wild. Altså, og hvis jeg sådan kigger, så okay, første holdet, ferie, arbejde, første holdet, pas, spiller der ikke. Højskole, pas, spiller der knap nok, pas. Ferie, spiller der ikke, førsteholdet, pas, og spiller der ikke. Men jeg har da sådan lidt, det er også, hovedsageligt også, fordi tror jeg, at det er fredag. Ja. Tror jeg. Det synes altså, ja, fredag er også, altså, det kan jeg ikke forstå. Det synes jeg simpelthen er en åndssvag dag, at lægge en kamp på fredag aften. Mm. Det er jo fandme ikke nogen, der gider. Altså. Må vi se, der er indtil videre 11, der gider, så det kan blive en hård kamp. Men, hold da kæft. Må vi se, hvad det bliver. Så jeg gider i hvert fald ikke at...
og skal fucking flække min Achilles ind. Det har jeg eddermem ikke lyst til. Men der sidder heldigvis noget i støvlerne. Sådan noget beskyttelse noget. Okay. Sådan noget skum. Så det håber jeg lige går, men må vi se. Yes. Men ellers så kan jeg ikke rigtig tilføje mere for mig nu. We need to score some goals. Det er rigtigt. Yeah. Det kunne være rart. Ja. Thanks. Nå, jamen fair. Er relevante ting, jeg kan tage. Jeg har jo til tider snakket om, jeg godt gad sådan noget, hvor jeg sådan hjælpe nogle virksomheder med at lave nogle post, eller et eller andet sådan noget med noget videografik, eller et eller andet sådan noget social medie halløj. Og det har faktisk gjort lidt dernede. Okay. Oppe hos min far. Fordi han spurgte mig ind til en vis. De poster i deres Facebook-gruppe, de har, hvor de har alle deres kunder, de sælger ud til, hvor de lægger nogle meget basale, kedelige billeder op, og så en tekst over. Og han spurgte, kan du lave det her, det her, det her? Og så sagde jeg, ja, det kan jeg godt. Og så har han lagt det ud nu, og så har de møde på torsdag, om det er noget, de skal fortsætte med, om det er noget, de skal arbejde videre med, eller et eller andet. Og hvis det er det, så peger jeg lidt et ekstra job, der er lige. Det er jo fint. Ja. Det er det noget, du har det sjovt med. Ja, præcis. Altså, jeg synes, det var interessant, og også bare det der med, at jeg arbejder med min far inden for noget, jeg synes, det var fedt. Så det er jo det er også bare yeah. lækkert. Det kom egentlig ind, fordi at han havde været i Holland og snakket med en af sine venner, hvor han spurgte, hvad hans to børn lavede, hvor han blandt andet sagde, at jeg lavede YouTube, hvor ham kammeraten så sagde sådan, hvor fanden får du ikke dine sønner nu ved i et eller andet job eller arbejde. Så ja, det er i hvert fald blevet taget fint imod, så det var sjovt at prøve, og jeg håber, at det kunne fortsætte. Det kunne være en lille start, eller en lille opvarmning til måske noget potentielt mere i fremtiden. Kunne du være autodidakt videokreatør? Mm-hmm. Det lyder meget lækkert. Det kan jeg godt lide. Nå, gotcha. Så lørdag, der var jeg til mit første bryllup nogensinde. Wild. Ja. Yeah. Ja, det var min fætter, der skulle giftes. Var det den samme som ham i kommentarfeltet? Kommentarfeltet? Ham der skrev, han skulle til bryllup samme sted som mig. Åh, nej. Okay. Nej. Det var det dog ikke. Det var creepy. Ja, det havde det faktisk. Men nej, det var min fætter, og vi var i kirke og så videre, hvor min søster var sådan, kom lidt halv for sent, så det var lidt akavet, hvor man venter på, bruden kommer ind ad døren, så er det min søster og hendes kæreste, der kommer ind. Det var sådan lidt. Oh. Der kunne man lige være kommet 5 minutter før, men De havde lige tænkt, at lige skulle laves inden, eller? Ja, umiddelbart. Nej, det skete. Ja, så, men det var faktisk mega hyggeligt. Sjovt at prøve at være til bryllup, og mega gode taler. Altså, jeg synes, det lyder meget deep, det var nok også, fordi jeg har fået lidt alkohol, eller whatever, I don't know, men sådan. Du sad bare bored i eyes out. Ja, nej, jeg tror bare sådan, bryllup sådan, det var, altså min fætter og hans, hvad kan man så, forlovet på daværende tidspunkt, eller gift, eller whatever, brudepige, whatever, de har jo været sammen i 14. Brudepige? Jeg tror ikke, det var brudepige. Fuck, hvad hedder de så, når de blev gift, hans frue? Kone. Kone. Fucking kone, så. Brudepige. Ja. Nå, men de har i hvert fald været, altså de begge to er jo 30 år nu, og de har været sammen i 14 år, og mødtes til en privatfest. 14 år? Ja. Det er lang tid. Holy shit, der er to vilde ting ved det. Et, det er fucking lang tid. To, det er lang tid at være sammen med at blive gift. Joseph Freya var. Men det vi jo så fik at vide, som gjorde det totalt antiklimax for mig, det er, at de var gift for 3 år siden af al hemmelighed. Selv ikke engang hans mor vidste. Så bare hurtigt rådhus, eller hvad? Ja. Sygt. Så de, what? Hvordan vidste du, det er en ting? Er det en ting for nogen? Det er meget normalt. Fordi det ved alle i hele verden. Det er meget normalt at være gift på rådhuset. Gør man bare det sådan her? Det er, hvis man ikke vil have sådan en typisk kirke. Eller. Nå, men det var da, de skulle have børn, så var de sådan lidt, hvad, skulle vi måske lige vælge at sikre hinanden? Fint, super, vi gør det. Og så kom, smart. Så skulle vi, der havde været bryllup, så kom corona, og så skulle der komme en anden bryllup efter corona, så fik de endnu barn, og så, ja. Okay. Ja, så det har skubbet ud i en 3-4 år. Okay. Men de har faktisk været det sådan officially. Ja, men det var også bare sådan, det var vildt for mig, fordi at hun har jo også været med til, altså jeg føler også bare, hun er en del af familien, fordi hun har været med til familiearrangementer siden, ja, så, siden jeg var fucking 7 år, eller 6 år. Skal jeg sige, at hvis det siden jeg var 16 eller sådan noget, ja, så er det jo. Så det var også, og igen bare gode taler, og så tror jeg bare, det puttede sådan tingene i perspektiv for mig, sådan, jeg synes det var ret sådan, motiverende, jeg ved ikke om det er rigtigt ord, men sådan, det var bare sådan, wow, der gad man godt at komme hen på et tidspunkt, ikke? Ja. At man, at det er bare det, man gerne vil. Det målet med livet, det er at stå så der, hvor de stod på den dag. Og så lige pludselig, out of nowhere, så går fætter på fucking toilet. Så rejser alle mænd sig. Så er jeg selvfølgelig sådan, jeg skal med. Hvor går vi hen? Så skal vi over og kysse brudepigen på kinden. Ja. Så jeg har kysset med en anden pige. Stærkt. Så er det mad. Jeg vil selvfølgelig lave en klasse til fat i ansigtet. Drej hovedet. Nice. Så. Det var fedt, hvis hun bare gjorde det. Get pranked. Jamen, det var crazy. Så jeg også lidt, what the fuck? No. Så fik jeg også prøvet Deo. Men ellers, mega sjov bryllup. Min, hvad hedder ens mosters mand i familierelaterede ting? Fordi det er jo ikke en onkel. Nej. Jeg ser ham som en onkel. Ja, men er han, er der noget? Altså, min
fars søsters mand kalder jeg onkel. Okay. Det gør jeg. Jeg ser mig som et onkel. Så, altså, I guess, man kan sige det. Jeg har jeg faktisk ikke helt styr på det. Ja, men han blev, han blev i hvert fald godt kørende, og han tog på et tidspunkt, igen, hvad man kalder hende. Altså, hans bruden. Kone, eller? Bruden. Ja. Der var den. Det var, fordi du siger brudpigen. Oh, ja, sorry. Ja. My bad. Ja, nå, ja, der, det, der tog, tog bruden op på en stol på et tidspunkt, og jeg skulle nærmest til at lave stripshow, eller jeg ved ikke, hvad han skulle til at lave. Så det var godt kørende i hvert fald. Det var sjovt at se sådan hele ens familie give gas. Og det var bare hyggeligt. Mm. Og Laura, hun var jo selvfølgelig også med, og vi havde fået god plads. Det er jo det vigtigste på sådan en familiearrangement. Det er jo, at du får en god plads. Ja, det er ikke børnebordet. Ja, ellers så bliver det langt. Nej, fordi min mormor sad ved siden af mig, så Og det var altså gode vibes dengang, hvor der var børnebror, og man sådan mødtes med alle sine fætter, man ikke havde set i flere måneder. Og så det vildeste var at blive promoted for børnebordet. Så var man, okay, så ved man, at man blev big time. Så var man sådan, hvad laver ham med deroppe? Han blev en af de store. Left us. Goddammit. Og transferred. Nej, men det var en mega god oplevelse. Mega godt bryllup. Mega hyggeligt. Og det var sjovt at prøve for første gang for mig. Ja. Jeg synes også, at bryllupper, jeg ved selv ikke, om jeg har været til, har jeg så bryllup for? Jeg har været til sådan jubilæum, sådan korb eller sådan noget. Mm. Men jeg vil sige generelt, sådan nogle ting rammer også different, når man har en kæreste, og man har en kæreste, man føler er en, man gerne vil. Altså, hun er the one. Man kan gerne være sammen med en, fordi, ja, som du siger, man forestiller sig selv, okay, men en eller anden dag, om 5, 10, who knows, år, så bliver det mig. Mm. Forhåbentlig. Altså, og det ja, som du siger, det sætter lidt i perspektiv, og det rammer bare different. Og det synes jeg er fedt. Det gør det. Ja. Og ikke så meget andet. Alle blev ret så fulde, vil jeg sige. Og alle havde også ondt i hovedet dagen efter. Så det var en succes for hele familien. Jeg tror også, det er en af de første gange, hvor jeg måske er oppe i den her alder, hvor jeg selv drikker, at jeg i hvert fald har set hele min familie give den så meget gas. Altså jeg vil sige, de to, der blev gift, mine fætter og sådan. Ja, de er de mest... Altså det er herre og fru Danmark, sådan, det er de mest fornuftige mennesker, der findes. Jeg kunne aldrig forestille mig, ham gå ned og købe Monster i en butik. Aldrig. Men han drikker kun vand. Er det virkelig det eneste eksempel, du kom på? Eller første eksempel, du kom på? Ja. Sygt. Jeg kunne aldrig se ham drikke Monster eller andet. Der føler jeg, at det siger en del. Det siger en del. Du har sagt, at han ikke siger N-ord eller sådan noget. Det skulle bare lige smide det der. Ja, det er selvfølgelig true. Det er selvfølgelig true. Nå, men sådan, han var ude på floor og givet en gas, og han drak øl, og jeg var sådan lidt, hvad fanden foregår der her? Og alle gav bare gas. Det er bare mega fedt at se ens familie sådan. Det aften. Ja, og så ellers så søndag selvfølgelig watch along med jer. Ikke så meget sådan der jo. Kommer ind for senere jo. Og så i går, der blev jeg frosset ned igen. Åh ja, det er rigtigt. Ja. Og så havde jeg faktisk meget, det er de små sejre, man skal fejre i livet. Selvfølgelig. Jeg lavede en to-do-liste med sådan 10 ting. Ja. Da dagen var slut. Ja, det er 10 ting. Du lavede alle de ting, let's go. Ja. Mad. Så det er for det. Vil du høre noget sjovt, mand? Jeg så en rigtig god video, og jeg kommer til at sende den til dig senere. Jeg vil have, at du skal se den. Fordi jeg har aldrig tænkt så meget på en person som dig, da jeg så. Fuck. Men på en, altså på en god, konstruktiv måde, mener okay. jeg. Okay. Fordi der er en, der hedder Healthy Gamer GG på YouTube. Jeg ved ikke, om I har hørt om ham før. No. Han er åbenbart uddannet, jeg tror det er psykiater. Mm. Mener psykiater. Nøgen stil. Ja, det har man brug for. Siger du, jeg er psykopat? Nøgen stil, der skal jo, der er et eller andet galt. Der skal være et eller andet der. Nej, men han er uddannet, og han er samtidig gamer, så han har det her fede sådan YouTuber gaming vinkel på tingene. Altså han er ikke den der gamle professor, der sidder og siger, men sådan, han er lidt mere sådan moderne, og det synes jeg er fucking fedt. Ja. Han lavede en video, der hed et eller andet med, hvorfor introverter har en kæmpe fordel. Og det er sjovt, fordi det var slet ikke, jeg følte ikke, det var super relevant til videoen, men den pointe, jeg tog ud af det, vil jeg mere gerne sige til dig. Mm. Og det er, han fortalte omkring det her med, at mange, specielt folk, der er meget glade for sådan at snakke og sådan noget, de har et problem med, at hvis de har nogle planer, eller nogle drømme og sådan noget, så siger de dem højt, før de overhovedet er begyndt på det. Mm. Og så har det den her effekt, at når du har sagt noget højt, ud til verden, du har delt det med folk, så glemmer du at gøre det, fordi det er som om din hjerne allerede har opfattet, som om du har nået det. Ja. Så hvis du for eksempel siger, om i næste måned, jeg skal bare uploade 10 kvalitetsvideoer, og du bare siger det højt, så er det en sejr for mig op i hovedet. Ja, præcis, fordi så inde i hovedet, du har allerede tænkt dig at gøre det. Ja. Wow, hvor jeg er sej. Hør, hvordan jeg er så sej. Og se, hvordan folk reagerer på, hvor sej det er, at jeg har tænkt mig at gøre det. I stedet for, du bare gør det. Ja. Og der kommer han så ind på det her med, at introverter, der ikke snakker så meget, ikke siger så meget, har lidt den fordel, at de siger ikke, de deler ikke de her planer. De gør bare tingene. Mm. Og så når den her måned har overstået, og man kigger tilbage, og så man lavet 10 kvalitetsvideoer, så kan man sige,
fuck, det var en fed måned. Jeg lavede så sige det, når man har gjort det. Ja, præcis. Ja. Det er et klassisk eksempel på talk the talk, walk the walk. Ja. Og jeg tænkte bare, altså du er nødt til at se den, fordi han forklarede på en virkelig fed pædagogisk måde, og kom med nogle gode eksempler og så videre. Og jeg kunne ikke lade være med bare så at tænke på dig ind i hovedet hele tiden. Ja. Fordi det er virkelig det der med, man har de her fede, jeg har selv kæmpe tendens til det, skal det lige siges, men man har de her fede idéer, og man siger, bro, næste måned, jeg begynder at træne hver anden dag, jeg skal blive fucking buff. Og så siger man det højt, og man tænker, jamen nu tænker folk, at jeg har vil tage mit liv seriøst. Jeg har taget W, men du har jo ikke gjort noget endnu. Nej. Men det føler du har. Mm. Og så lakker man lidt bagud. Jamen, altså, jeg er helt enig, det er mig. Ja. De så du føler, du tager dobbeltvinder, hvis du siger, du vil lave 10 videoer? Jeg tror... Fordi så sætter det der ud i verden. Fuck, Matt, han vil lave 10 videoer. Ja. Og så kører du sådan, hey, let's go. Jeg tror, det jeg søger, det er en reaktion fra folk, der siger, fuck, hvor det fedt gjort af ham. Eller et eller andet. Ja, jeg synes sådan... Altså for eksempel det der med... altså jeg synes, jeg har selv begyndt at kunne se det meget, at sige mange ting, uden rent faktisk at gøre det. Så jeg synes også, jeg er begyndt at blive en smule bedre til det, men der er stadig nogle punkter. Men det er også derfor, sådan, for eksempel så... det her med sociale medier har jo så været stille med i noget tid, men så har jeg endelig gjort det for min far, og så kan jeg jo godt sige det nu, at nu har jeg faktisk gjort det. Fis. Og det der med to-do-lister, der kunne jeg godt have sagt, som jeg sikkert også har sagt for en måneds tid siden, whatever, at om jeg begyndte at lave to-do-lister, sådan, men her der har jeg faktisk valgt, at, okay, jeg fuldfører en to-do-lister, så siger jeg det. Så siger man bagefter, at jeg gjorde det her. Og så får man det der high, i stedet for at man bare deler sine planer, og tænker, folk, de må tænke, jeg er den mest ambitiøse. Ja, ja, lige præcis. Jeg tror det der med, sådan, jeg blev anerkendt inden, du overhovedet går i gang, og det er noget lort. Og det er også derfor, jeg igen bare stoppede med også lidt at snakke om sådan, om hvad var min plan med Matt-kanalen og så videre, lige for nu i hvert fald, fordi det tager jeg med mig selv, så kan jeg efterfølgende sige, hvad end der er sket, ikke? Så, men jo, det er en ting, jeg har været lort. Men det kan også være et ekstra dump, hvis du sagde, du vil lave TV-videoer, så lave TV-videoer. Ja, ja. Så fristelsen til at sige, man vil det stadig ligger der, fordi hvis man så gør det, så er det fucking fedt. Jamen, det der er jo sådan nogen, der kan. Problemet er bare, Hvis du så ikke kan, præcis. Så det der, hvor jeg jo så bare skal lære fra det, at være sådan, okay, her for en måned eller to, jeg kan ikke huske, hvornår det var, der sagde jeg det der med, ved du hvad, næste måned, jeg laver 10 videoer. Mm. Og det kan jeg jo godt se, okay, det gjorde du jo så åbenbart ikke. Så nu, fra nu af, det er så lidt mere sådan, okay, nu holder jeg bare min fucking kæft. Ja, præcis. Men det kan også være svært som, som podcaster, at være sådan, at man gerne vil dele sit liv og dele sine planer op i hovedet. Og så har man lyst til at dele, men der burde man nok bare være sådan lidt mere tålmodig med mig selv, at være sådan, jamen, så gør ting, så kan du selv ud fra din egen erfaring, hvad du har oplevet med det. Præcis. Men jo, den burde jeg få set. Ja, jeg kan sende til at tænke, jeg synes, det er virkelig fedt, den var kun sådan en kvarter eller sådan noget, så fed video. Ja, jamen ja, det er good for me. Det var bare det, nævne i podcasten også, for der er sikkert folk, der kender til det. Jeg kender selv til det. Ja. Har også været tilbøjelig til at gøre det før. Nå, men jeg nævnte det jo også tidligere her, at jeg havde sagt, at om jeg nævnte for lang tid siden på podcasten, det kunne være fedt at gå ind for sådan noget sociale medier og alt muligt, men jeg har jo ikke gjort det. Nej. Jeg har bare sagt det. Præcis. Så nu havde jeg lige gjort det, og så tænkte jeg, nu er det værd at nævne igen. At jeg faktisk fordi nu har du faktisk gjort det. Ja, og nu afventer jeg jo egentlig bare svar fra min far, og så er jeg klar. Ja, selvfølgelig. Også fordi jeg er jo ikke typen, der nogensinde siger noget. Nej, du. Jeg agerer bare. Men når man så ryger ind i det her miljø, som vi er i, med, jamen, vi vil gerne lave noget, for eksempel oprettelse af betaling, abonnementer, så folk kan støtte os. Der kan godt mærke det, fordi normalt, jeg gør bare ting uden rigtig at sige det, men det her, det har vi sagt højt, så folk har ventet på det og haft en forventning. Det har fucking plaget mig så hårdt, at det bare ikke er en ting, fordi nu er jeg også en del af det med, at vi snakker højt om noget, der ikke sker. Præcis. Nu sker det. Det er roligt. Ja. Igen, fordi vi rent faktisk arbejder på det. Jeg, men et forløb, jeg kan faktisk confirm, at det er, der er here we go på den. Ja, det er der. Okay. Ja, det er der. Men sådan i tre måneder var der bare stillestand, hvor jeg bare sidder og tænker, folk ved, vi har sagt det her. Så de irriterer mig heroppe. Jamen, så går jeg bare stille om tingene. Altså man kan sige, det kan både være positivt, fordi det positive er, det er, at det presser dig selv til at få det løst. Det er du så åbenbart ikke. Altså, det har tydeligvis ikke gjort også i hvert fald en god periode, ikke? Men sådan det negative, tror jeg også for mig, og det der med at sige sådan, og næste måned uploader jeg 10 videoer på den her kanal. Jeg tror også, det er fordi, at jeg godt kan lide at tænke åben med mine seere, og være sådan, give dem den der tryghed. Ja. Det er ikke fordi, jeg tror, der er nogen, der sidder derude, Tobias i Shakers, Matt han laver til videoer, yes, så ved jeg det. Wow. Men det, jeg ved ikke, hvorfor, men det er sådan, mit hoved er, at sådan, nu giver jeg dem lyd og siger, bare roligt, der kommer 10 videoer den her måned, fordi jeg uploadede kun 2 i sidste måned, så I skal lige vide, det er ikke fordi, jeg er ved at forsvinde eller noget. Ja. Så jeg tror det, fordi så giver jeg en tryghed, men jeg har jo ikke gjort det. Nej, det er så det. Skuffer man jo bare. Så du og har så faktisk det endnu værre. Ja, så er det bare double L lige pludselig. Ja, det er det virkelig. Helt enig. Double L. Double L. Double L. Nå.
Jeg sidder og tænker, hvad det vil gøre, hvis jeg sagde ting. Om det vil gavne mig, eller hvad det vil. Det ved jeg ikke. Men nu har jeg heller ikke nogen eksempler, jeg kunne bruge. Så. Jeg synes også, det er fint, at man netop er åben, så længe man har selvindsigt nok til at sige, hvad man er så god til, og hvad man ikke er god til. Og der synes jeg i hvert fald lige her på det sidste, gik det jo så op for mig. Det du har sagde der, det accepterede jeg jo også og sagde. Mm. Det kan jeg godt se, at man så siger, okay, men det kan jeg ikke for noget. Nej. Så kan du, det kunne jo være fedt for dig måske at sige, eller prøve at sige ting. Hvis det er, at du føler, at du gerne vil udfordre dig selv, eller være sådan, om fungerer det for dig, eller fungerer det ikke. Fordi jeg synes, det er fair nok at lave fejl i livet, hvis du bare er god nok til at sige, her fucker jeg op, så her skal jeg gøre det anderledes. Og det er jo det, jeg har gået op for mig nu, at jeg skal bare være bedre til at gøre ting, og så sige det efterfølgende. Ja, nemlig. Jeg tror, jeg venter på, at jeg fucker op. Og så kan jeg finde ud af, nå okay, det der den er gal. Mm-hmm. Det vil så være, det skulle være træning. Ja. At jeg ikke spiser nok, så, eller sover ikke nok, eller whatever. Ja. Men ja. Ja. Det, ja, det kan godt være. Så kan man også dele med sin oplevelse. By the way, jeg skal løbe halvmaraton i morgen. Hvad skal du skrive? Det var for sjov, Kraus. Nå, okay. Slap nu af. Kraus, det fordi jeg troede seriøst i et øjeblik, jeg var sådan, mad. Jeg er i sådan 25 grader. It's a prank. Man ved aldrig med dig, mad. Altså. Det er maraton selvfølgelig, jeg skal løbe. Okay, selvfølgelig. Ja. Jeg løber af maraton inden for næste uge. Okay. The prank igen. Double prank, Kraus. God damn, man. Du tog også et double L. What the hell, man? Ja, double L for dig, Kraus. Nå. Det er jailings. Ja, men ellers så... Det er faktisk jodder et L. Ja, jeg har ikke lavet så meget. Nej. Det er Lilla A. Pons. L. Pons. Okay. Okay, siger nok. Yes. Jeg savner diss-track-tiderne. Diss-track-tiderne? Ja, jeg kan huske, hvor det er, han lavede sådan det der diss-track på KSI. Ja. Hvor han sagde et eller andet, no pons like Lele. No. Lele Pons der. Ja. Det var sygt. Ja. Good times. Good times. Ja. Yes. Nå, er det så bare fodbold, eller hvad? Well, det er det. Jeg har... Du husker nok. Okay. Jeg har skrevet én ting ned her til sidst. Eller jeg har sagt to ud af tre ting, jeg har sagt. Okay, noget. Okay, kom. Det var bare sådan, jeg har set fire allerede, en kopi af sin pussy. Hvad? Jeg så et eller andet om det på TikTok, og jeg var sådan lidt... Fie. Ja, den fie. Fie Laversen har jo lavet en... Hun har haft sin fisse i noget vis ting, som gør, at den kopierer jo hendes fisse. Så du kan købe en... hvad kalder man det? En pussy. En pocket pussy. Pocket pussy, som er legit... Yes. Men hun er så også blevet exposed i, at det er ikke hendes. Nå, god damn it. Du kan få den præcis samme til sådan, ingen penge på en anden hjemmeside. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvordan ham der, han fandt ud af det. Men, han har testet det. Han har været sådan, nej, jeg købte den her på eBay, ja. Den er det samme. Nå, du har i hvert fald bare det reklame, siger by the way. Yeah. Det var det, jeg bare synes, det var lidt wild, at hun har fået kopier af sin fisse. Hvor er det crazy. Hun er bare desperate. Det er derfor, jeg bare et barn. Jeg overvejer sådan 2023 ny meta. Fuck, nu siger jeg ting, og så kommer jeg ikke til at gøre det. Men det, jeg laver... Åh oh, nej. Jeg kopierer min dick, og så laver merch på den måde. Ja. Så sådan, du kan have den stående ved siden af computeren. Ja. Lav det til en lampe. Lavalampe, Mads dick. Det må jeg godt sige på forhånd, fordi det kommer til at ske nemlig. Ja, jeg laver en dicklampe. Okay, det er vildt, at du vil lave en announcement på det. Af alle ting. Den kommer i 2032. 2032. Okay. Det er det sidste, jeg kommer til at sige, som jeg gør, inden jeg gør det. Okay. 2032. Oh, bro, du kommer... Ja, det er fuck, jeg får bare en random besked om 9 år. Ja, du gør det ikke. Bro, du lovede det her. Ja. Jeg så også sådan en Zack & Cody afsnit, hvor de skulle bestille et bord på en restaurant. Og så sagde de bare, det er først om 15 år. Det er om sådan 2 måneder. Oh. Ja. Det var sådan i en eller anden... Ja, på en eller anden... De var faktisk stået op. Det var den der båd. Og så det stod af sådan et italiensk restaurant. Ja, du kan få bord den 15. november. Fedt. 2023. Nå. Det er om 15 år. Nej, det er ikke. Det. Okay. Men det er det jo. Det var sindssygt. Så det er lidt wild. Det er ligesom V-man. Jeg blev sådan live band i godsøjne inde på V-man. Det kan man sådan, det? Ja, det gjorde jeg dengang, fordi jeg delte min account med en eller anden. Oh. Og den blev bandet til 2032. Og det skete jo tilbage sådan 2009. Ja. Og sådan noget. Så jeg tænkte bare dengang, åh, det er bare for evigt. Det er under 10 år til. Ah, we're getting there. Det er det samme med den der, jeg fortalte for et par uger siden omkring den der Will Smith-film der med iRobot, eller den, hvor der står sådan, det er 2030 eller den. Så det. Sådan, der var robot over det hele om 7 år. Ja. Alt var bare, alle de der, det var altid bare 2030. Ja. Og der var flyvende biler det hele. Og her er vi. Også tilbage til fremtiden var hvad? Det var 2019, eller sådan jeg siger. Det, tilbage til fremtiden var også lige for nylig, at det år faktisk var. Ja, meget var egentlig også 2020. Nu er det selvfølgelig rykket den. Ja, men, det er det. Det er rigtigt. Vi lever i fremtiden. Oh well. Det gør vi. Men nu skal vi tilbage til fortiden. Woo!
fordi vi skal snakke om fodbold, for hvad der er sket den seneste uge. Yes, sir. Mm. Og vi kan jo starte med Champions League-lodtrækning og tage et lille, et lille kig på den. Ja. Mm-hmm. Ja. Fordi der blev jo trukket lod til Champions League. Yes. Så du den, Kraus? Nej, jeg kan ikke huske, at jeg lavede et eller andet på et tidspunkt. Og jeg har været til introdag. Mm. Og så, det sjove var, at det var egentlig lidt trist. Men det er det, jeg kigger på min telefon, og jeg kigger alle kommunikker, og tænker, hvor er Chelsea? Mm-hmm. Og det første, det gør for fuck. Well, jeg vil sige, det var rart, at jeg ikke skulle finde en eller anden lortestream for at se lodtrækning for hans skyld, fordi jeg kunne se Champions League lodtrækning på Viaplay, frem for Europa League lodtrækningen på en eller anden side, som jeg plejer at gøre. Let's go. Så det var rart nok. Ja. Skal vi gå igennem bare sådan gruppe for gruppe hurtigt? Ja, det tænker jeg. Så starter vi selvfølgelig med der, hvor danskerne er. Gruppe A. Woo! Og jeg ved ikke, hvor glade vi er for, at de er i den gruppe. What's a group? Den består jo simpelthen af Bayern München, yes. Manchester United, FC København og Galatasaray. Yeah. Crazy. Det er ikke så heldigt. Det er lidt sådan en kopi fra sidste år med sådan chancerne for FCK. De er meget minimale. Det er de. Ja, de har ikke, været heldige. De kan måske kæmpe mere med Europa League. Sådan noget, de havde lige sjælert igennem, der tænkt, måske får vi 5 point. Så sådan, okay. Ja, altså ambitiøst, men jeg kan lide det. Jeg tror godt, de kan vinde mod Galatasaray i parken. Men de har jo aldrig rigtig tabt i parken. Nej. Jeg tror, hvornår fanden er de tabt i parken europæisk? Jo, de tabte vel til Barca i 11, det var en Champions League? Nej, jeg stod i det. Gjorde de det? Altså, de tabte... Er det rigtigt med Claudemir? Ja, de tabte ingen gang. Til den der, kan I huske den der, hvor de scorede det der mega dårlige selvmål, FCK? Men det var ikke Champions League. Det var sådan noget kval, ja. Kval, okay. Ja. Når vi tænker kun altså, Champions League. Champions League, ja, de... Okay. De vandt ikke over Juve i 14, og de vandt over Galatasaray i 14, og de... Nej, de tabte til Real, tror jeg, i 14. Real, de tabte så? Ja. Jeg kan sgu ikke engang lige huske. Og så ved jeg ikke lige med sådan sidste år med Dortmund og alt det, hvordan det gik. Var det ikke sådan? Uafgjort med City. Ja. Uafgjort med Dort. Var det så ikke uafgjort? Eller slå? Hvad de scorede, var det ikke, men de scorede ikke eneste mål eller sådan noget. De scorede enkelt mål eller den stil. De tabte ikke i hvert fald. Jeg kan slet ikke huske det. De er bare gode i parken, er det, vi prøver at sige. Ja. Det er de. Slog United der, tilbage i 0-8 eller sådan noget. 0-6. Ja. Markus Albeck. Markus Albeck, ja. Glemmer den ind over stregen. Glemmer jeg aldrig. Tabt til, de tabte sgu da til Chelsea. Og i Chelsea. Var det ikke der, det blev sådan 0-0 på Stamford Bridge eller sådan noget? Jo. Tabte de 3-0. 3-1 eller sådan noget, ja, i parken. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg faktisk huske, ja. 2-0, tror jeg faktisk, ja. Ja, Nilkat er lige... Ja. Dukket op her. Men det kan også være, at lille Højlund, han dukker op. Tilbage fra sin... Ja, hjemmebane. Ja. Der må han være godt tilfreds. Jeg kunne komme tilbage til FC København. Ja, tilbage til FC København. Det bliver meget sjovt. Det gør også det. Fordi nu er hans anden lillebror også lige for fremmed. Ja, det er rigtigt. Til første hold. Så det bliver bare triple op på Højlund. Ja. Triple Højlund. Så er der Galler, der bare har fået hentet sindssygt ind i transfervinduet. Ja. På papiret et vanvittigt stærkt hold, de kan stille med. Og så med Bayern. De er jo også bare Bayern. Så. Ja. Harry Kane, der lige skal mod Barbro. De vandt alle 6 kampe sidste år i gruppespillet. Så de er gode i gruppespillet. Ja, de. Ja, jeg er spændt, men prediction er det bare Bayern United 2, FCK 3, eller hvad? Nej, hvad hedder det? Gala 3? Ej, jeg går med FCK 3. Jeg går også med FCK 3. Men det er Bayern United 2. FCK 3, Gala 4. Ja, der er et eller andet med FCK i Europa. Også fordi det tyrkiske hold, de er ikke så gode, når de først får lidt modgang. Nej. Så jeg kan godt lide at hoppe med den. Ja. Nå, så, gruppe B. Der har vi Sevilla. Det har vi. De europæiske mestre i Europa League. De Europa League-mestre. Så har vi selvfølgelig Arsenal. Ja, Europa League ikke mestrene. Ja. Så har vi PSV, og så har vi Lens. Lange. Det sjove det er, at det her kunne jo godt ligne en Europa League-gruppe. Snilt. Ja, den er sværere, nemmere hedder det, end... der var en eller anden Europa League-gruppe, der så sindssygt ud. Var det Brighton eller sådan noget? Og det kan jeg slet ikke huske. Ah. Ja, men jeg er godt tilfreds. Ja, det er sådan set også. Og også fordi, hvis man putter i mente, det er vist noget med Lens, eller hvad de hedder, har vist solgt... De solgte jo Penda. Ja, så de er lidt sådan svækket. Og Fofana. Fofana, ja. Ja, han tog til Saudi. Sevilla, de ligger ved sidst i La Liga lige nu. Selvfølgelig lige først, at du rammer sig ind. Det er rigtigt. Men ja, de klarer sig ikke ret. PSV, de er lidt tricky. Ja, de solgte heldigt, eller kom af med, hvad man siger. Xavi Simmons, PSG, udlån videre til Leipzig. Men jeg synes, Arsenal skal vinde den gruppe. Ja, nu solgte de også Sangata til Forest, så de også manglet lidt ind på midtbanen der, og det er også deadline dag, så det har nok ikke noget for at erstatte ham. Så det skal være en... Altså, vi skal vinde den gruppe, og det skal gerne være 15 point til en anden plads på 9 point eller sådan noget. Ja. Mm. Så jeg siger også, Arsenal vinder, og så siger jeg... Jeg siger PSV.
PSV Tor? Ja. Okay. Jeg holder stadig på Sevilla. Jeg tror, de får rykket tropperne sammen. Så siger jeg, bare for alle tre andre, så siger jeg Lens. Okay. Okay. Så siger jeg Sevilla 3, fordi så ryger de fucking Europa League, som altid. Ja, selvfølgelig Sevilla. Det er også det her, vandet der 2-3'er. Ja. Jeg har PSV 3, så siger jeg Long på nice. Sidste pladsen. Long. Så har vi gruppe C. Yes. Men Napoli. Faktisk også en ret Real Madrid. Fed gruppe. Jeg kan godt lide det der Real Madrid-Napoli-matchup der. Braga og Union Berlin, hvis man skal spille Champions League. Uh-huh. Gået på fejl næsten for første gang. Det bliver vildt. Fedt. Ja, det er vildt. Jobbe ja. Selvfølgelig på Bernabeu. Mm. Skud bolden. Rønner på Bernabeu. Det er sindssygt. Ja. Og så, ja. Yeah. Kan Napoli holde den deres form ved lige? Det ved ikke. Jeg. Det tænker jeg. Jeg vil sige, jeg forventer stadig lige nu, at Real skal vinde den her gruppe. Ja. Mm. Man har en spiller som Jude Bellingham, så er det svært at gå imod dem. Enig. Jeg er helt enig. Jeg siger også, Real vinder Napoli 2, Union Berlin 3 og Braga 4. Helt enig. Same. Ja. Så har vi gruppe D, hvor vi har noget Benfica, Inter, Salzburg og Real Sociedad. Yes. Lidt kedelig gruppe, yeah. synes jeg. Jeg siger Sociedad 1. Virkelig. Kieran Tierney, Maguire. Okay. Inter skal vinde den gruppe. De tager den komfortabelt. Ja, jeg siger også Inter 1, og så Benfica 2. Det gør jeg også. Sociedad 3. Ja. Jeg siger Sociedad, Benfica, Inter og Salzburg. Hold da kæft. Nå. De er overrated. Okay. Ja, fair. Gik, yes. Jeg spørger, efter der skete det gruppe sidste år med Barca, der var Europa League, så man kan ikke rigtig sige noget til nogen predictions længere. Var de i Europa League? Jo, det gjorde de. Ja, det gjorde de. Hvem var der vandt gruppen? Bayern. Og så Inter. Var det ikke Bayern? Var det den gruppe, ja? Var det ikke Bayern, Inter, bare... Nej, det kan ikke passe. Det lyder også lidt wild. Det gør det. Men det kan godt være, du faktisk har ret. Ja. I hvert fald gruppe med Inter, kan jeg huske. Ja, det var det nemlig. Nå. Gruppe E. E. Ja. Og den er også tør. Ja, Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio og Celtic. Ja. Der er, så, der er lidt Gustav Isaksen på holdet. Ja, det er jeg true. Jeg kunne bemente for Feyenoord. Ja. Skåret banger basse her i går. Og Atletico. Jeg ved ikke rigtig, hvad de laver længere. Nej, de Simeone er blevet meget er der irrelevant ja. Hold lige pludselig. Man er lige 7-0 sidste weekend. Det er rigtigt faktisk. Ja, det bliver noget... Jeg ser Atletico, Lazio, Feyenoord, Celtic. Jeg er enig. Hvad siger du? Atletico? Lazio, Feyenoord, Celtic. Jeg går sgu med Feyenoord 1, Lazio 2, Atletico 3, Celtic 4. Let's go. Okay. Hold da kæft. Let's go. Nå. Gruppe F. Ja. Dødens gruppe. Ja. What a group. Det er så, jeg finder bare for de her grupper hver år. Ja. Der bliver forkælet. Fuck en gruppe, mand. PSG, Borussia Dortmund, AC Milan og Newcastle. Ja. Newcastle. Det er lidt fire gode hold. Og lige en babs til St. James Park. Ja, ja. Han lever op til sit FM save, jo. Eller var det Griezmanns FM save? Jeg kan ikke huske det. Nej, jeg kan ikke huske det. Men er der fede kampe vendende? Den bliver svært at predict, vil jeg sige. Det synes jeg også. Jeg synes ret, den er nem. Den er nem. Den er nem. Jeg siger... PSG, Newcastle, AC Milan, Dortmund. Wow. Jeg synes også, Dortmund lige nu, der mistede Bellingham. Ja. Jeg tror også bare, jeg kunne godt forestille mig, at de var lidt knækket efter sidste år i ligaen. Så dem tror jeg heller ikke så meget. Jeg synes bare, PSG er så overrated. Det er også det. Jamen, men de skal jo stadig vinde. Men Mbappé er back. Plus, altså jeg synes, jeg tror, det er en kæmpe fordel for dem, at de er kommet af med sådan nogle som Neymar og Messi, at de i stedet for, at det skal være det der med sådan, stjernefront-trio, det er bare sådan, nej. Ja, back så to basic. Og så har de fået sådan lidt mere Frankrig-kultur ind i. Ousmane Dembélé. Ja, det er nok Dembélé og Colomani selvfølgelig. Ja. Det synes jeg også kan noget. Har også Gonzalo Ramos til bredden. Ja. Jeg siger også PSG 1. PSG 1, det gør jeg også. Og så siger jeg... Jeg siger Milan 2. Jeg siger Newcastle 2. Okay. Jeg har Newcastle 3. Og så har jeg... Dortmund 3, Milan 4. Really? Okay. Mm. Hvilket er sygt med Leao. Han er fra typ, du skal have individualister, og de har jo Leao. Bro, Milan, ja. De har Giroud, Pulisic. Det er the dream dude. Ja. Jeg bytter rundt. Jeg smed Milan 3 og Dortmund 4. Mm. Okay, du så lidt lyset. Jeg så lidt lys, ja. Jeg ser også lyset i den sidste, eller næst sidste, fordi der har jeg nok sige det til en etter. Fordi de skal op mod Leipzig, Røde Stjerne og Young Boys. Young Boys. Lige før jeg stiller den, som den står lige der. Det gør jeg... Også, ja, det gør City 1, Leipzig 2, Røde Stjerne 3. Altså, jeg har bare lidt en konspirationsteori om, at Leipzig og City, de møder altid hinanden. Hvert år. Og sidst de gjorde det, der lavede Haaland 5 mål. Så en prediction, hvor mange gruppespilsmål laver Erling Haaland? 9. 6 kampe. I 6 kampe, ja. Nå. Det er ikke et dårligt skud. Jeg siger 8. Okay. Specielt også bare fordi, altså, 11. Young Boys. Han scorer jo minimum 4 mål allerede bare mod Young Boys. Hvad mindre han ikke bliver sparet?
Jamen, det er det, man ikke rigtig ved. Åh, selvfølgelig, det er nok. Okay. Ja, ja, det kan jeg godt se. Jeg scorer 0. Ja, okay. Det kan være, at Antwerp, de laver 0 mål, fordi i sidste gruppe, der har vi FC Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk og Antwerp. Ja. Og det skal jo siges til folk, der er interesseret, så Shakhtar Donetsk spiller deres kamp i Hamburg. Yes, sir. Så hvis nogen vil ned og se noget Barca-ball, det er sygt nok. Så kan de gøre det lige på den anden side af grænsen nærmest. Ja. Det er sådan en vild random stadion, de lige er kommet frem til Hamburg. Ja, yeah, lidt. Men altså, jeg tror bare, Hamburg har været... Altså, HSV, de har bare været... In the mud? Vi skal bare have, vi skal bare have europæisk fodbold tilbage til Hasfarve-stadion. Og det er vigtigt så. Ja. Den skal også inden, som den står. Ja, det synes jeg også. Barca, Porto, Shakhtar Donetsk, Antwerp. Ja. Jeg går med... jeg siger noget sjovt om. Barca 1, Antwerp 2. Porto 3, Shakhtar Donetsk 4. Er det stadig Brian Priske, eller er noget? Antwerp? Ja, det er ikke det. Er det ikke? Jeg er ikke styr på. Jeg ved i hvert fald, Anderlæg, det vil være fuld dansk, åbenbart. Ja, true. Om generelt har danske trænere er glade for det hold. Område der. Ja. Men nej, er Brian Priske ikke... Sparta Prag? Ja. Ah, ja, det er rigtigt. Det var sidste år, han var i Antwerp. Okay. Han er Sparta Prag nu, jo. Okay, jamen så ender de især sidst. Okay. Ja, ellers så skubbede de for en anden plads, men nej, nah, finished. Okay. Men det er fint nok, det er nogle fede nok grupper. Mm. Lidt irriteret over, at Arsenal bliver partneret op med gruppe A, så vi ser altså med FCK og sådan noget. Gør de det? Ja. Er det allerede bevidst? Nej, altså ikke sådan, at vi møder dem efterfølgende, men at de spiller samtidig. Nå, så på den tirsdag og onsdag og sådan noget. Ja, det er det nok. Ah, ja. Ja. Så i forhold til Watch Along... Vil man jo nok gerne se Bayern mod FCK. Ja. Nu kan vi sige, første runde i hvert fald, der ved jeg, at de spiller allerede 7:15. Ja. Så det er jo fint. Yes. Men ellers i fremtiden, hvis der kommer de her 9:00 kampe, så er sådan, altså der er Lens Arsenal, men også Bayern FCK. Ja, jeg skal jo vel Arsenal, kan man sige. Fair. Men så må man jo have flere laptops eller et eller andet. Det er også det. Ja. Yeah. No. Yeah. Champions League. Men det bliver spændende. Jeg glæder mig til det tilbage igen. Hvem er jeres lodtrækning, Cross? Shut up, Matt. Det er ikke sjovt. Altså, det er bare ikke sjovt. Men det er bare, jeg synes, du snakker bare så højt i sidste uge. Jeg synes bare sådan, blot taler som om, at I ikke har mistet de sidste 5 års europæiske streg, altså. Eller Champions League i hvert fald. Jeg aner ikke, hvad du snakker om, Cross. Jeg aner ikke, hvad du snakker om, Cross. Men det er fint, ikke? Som man siger, de små hunde, de gør højst. Rough. Ja, det må siges. Men ellers, hvis vi skal kigge lidt tilbage. Ja. Jeg vil egentlig bare give shout-out til 2 spillere lige hurtigt. Okay. Mm-hmm. Og det er 2 vidt forskellige spillere. Okay. Den ene, som du nævnte tidligere, vi blev nødt til lige hurtigt at nævne Jude Bellingham. Ja. For at være en fucking baller. Ja. Bare, han gør det bare igen. Gør, hvad der passer om. Han er bare, ja, som begge, så fint beskrevet, han er bare hjemme. Han er hjemme. Ja. Mm-hmm. Altså men også bare først kamp på Bernabeu, og det er nye Bernabeu. Du også lige huske at kalde ham for Bellingham. Nej, det er rigtigt, ja. Jeg var ikke så heldig, det der video. Var det hans skab i omklædningsrummet, ikke også? Ja, så er stadig forkert. Med et M i stedet for et N. Hvordan kan det altså gøre? Jeg ved det heller ikke, men it is what it is. Ja. Han er fucking baller. Og så den anden, der er fuld random, men det er Vavro. Vavro? Ja. På grund af det mål, der er. Målene. Nå, ja. Først Champions League. Jeg ved godt, dårlig målmandsspil, men han ser jo ham gå ud fra ude. Og TK kom trods alt Champions League. Jeg vil godt lige, vi snakkede sidste uge, som om de var i Champions League. På podcasten. Er det rent? Men det havde også været choke, hvis de ikke var. Jeg havde glemt, at de skulle spille en kamp, vil jeg sige. Oh, really? Jeg var sikker på, at de bare var der. Oh, okay, okay. Men så igen målet der i weekend mod Viborg. Sindssygt. Ja, det er endnu mere wild. Det er fuldstændig sindssygt. Fucking vanvittigt sparket. Det var bare lige det. Det var det. Og så kan vi komme videre til nogen. Så er det sagt. Så har jeg ikke mere i hvert fald. Nej. De fortjente det bare. Ja. Ligesom jeg gav det til, hvad hedder han, Jamal sidste uge eller sådan noget. Ja. Jeg skal bare lige ud. Nå, må jeg så komme med noget mere negativt? Kom med det. Fordi at... Jeg ved ikke, om det er mig, der burde bringe det op, når det har noget med United at gøre. Men here we go. Kan I huske, at vi sagde, at det er fint nok, United giver nu endelig slip på Greenwood og giver op på ham. Så har de valgt at låne ham ud. Jamen, jeg fatter det ikke. Jeg troede, de havde givet op på ham, eller fristillet ham. Jeg troede, kontakten var ophævet. Det troede jeg også. Det synes jeg bare, der var blevet sagt også. At den var... Jeg var også sådan, er det mig, der har misforstået noget, men det virker som om alle, og jeg er glad for, at jeg siger det. Det virker som om... Jeg var så forvirret. Alle har tænkt, at de har fristillet ham. Mm. Men også, det er nogle syge klausuler, fordi de kan jo også terminate lånet i januar, Getafe, hvis de vil. Okay. Så kalder han tilbage. Men ja, han er lånt til 2024. Yep. Må jeg lige sige, fuck, det er kujonagtigt gjort af United. Godt du sagde det, at jeg ikke gjorde det. Jamen altså, hvad, kom nu bare videre. Ja. Så laver man det, du har allerede lavet det der, sådan, om vi ved ikke nyheden og sådan noget der, men vi låner ham bare ud. Nej, bro, ingen fucking respekt for det. Nej, jeg synes, det er wild. Wait. Nej,
Jeg er fancy. I got you. Jeg, okay. Jeg bliver nødt til at forsvare. Kunne det være fordi, at man... Fuck, hvordan vil jeg forklare det? At man gerne vil... Jeg ved ikke, hvordan jeg vil forklare det. Fuck. At de gerne... De vil gerne af med, og de heller ikke planer, at man skal spille for klubben længere, men det bliver for dyrt at terminate, så er der nogen, der tager ham hele tiden. Det er bare den måde, de får ham lidt ud, indtil kontrakten udløber. Giver det mening? Jeg tror ikke engang, at Retaffe betaler hele hans løn. Nej, det er også. Jeg tror, United betaler 20% af hans løn. Jeg synes bare, når det er så alvorligt som Greenwood. Det var fordi de belønner ham jo lige nu. Ja, det er det. Jamen, det er jo rigtigt nok. Han får jo løn. Men ja. Måden det bliver set på, som jeg også måske ser lidt på det, det er jo sådan, om, så har de alligevel ikke givet helt op på Greenwood. Men det kunne også bare være fordi, at det måske er problematisk at terminere hans kontrakt. Fører så meget flere problematikker, ja, at beholde ham. Og betale hans løn, så belønne ham, vel og mærket. Men at beholde ham, i forhold til, du også har et kvindehold, yes, der nok har nogle holdninger om, de er i samme klub. Ja. De er i samme, nogle gange træningslokale måske, eller sådan noget. Lige præcis. Ja. Det giver mening. Jeg skulle bare lige lade Per arbejde for. Ja, selvfølgelig, okay. Det gør man. Du tager lige det har været en hård uge, i forhold til deres ældre, fordi så kommer Jadon Sancho ud, efter Ten Hag siger, han er ikke god nok i træning, og Sancho sådan, det passer ikke, han lyver. Mm. Og jeg er bare the scapegoat. Det er altid mig, der er offeret. Og så kommer Rashford ud og bakker ham op. Ja. Af hvad jeg har hørt. Det har jeg ikke selv set, så det har jeg også hørt, men det ved jeg ikke helt. Jeg har ikke set det, men det skulle være noget med et interview, eller at han skulle Rashford have sagt det. Nå. Altså, okay. Han og så træner hårdt og bla bla bla. Ja. Og så efterfølgende, så kommer det jo så frem med Anthony. Det er så vildt. Er anklaget for noget vold, eller et eller andet. Ja. Så han er også taget ud af den brasilianske landsholdstrup. Og det er selvfølgelig... De har nok med vilje ventet med den her sag, så kom frem til, at der var en landsholdspause. Ja. Så det ikke fyldte for meget op til kampen, og sikkert det samme med Ten Hag. Giv mening. Hvad laver han overhovedet på landsholdet? Anthony? Jeg tror bare, han chiller lidt. What the fuck? Jeg var sådan lidt første gang, han er blevet taget væk på grund af det her, så var jeg sådan, er der ikke andre flere grunde, eller hvad? Men det ved jeg ikke, hvad skulle de ellers have ind? Well, de tog ressourcer ind i stedet for. Nå, men jeg tænker bare, så, okay, der må vel være, udover Anthony, der må være en eller anden i Europa, eller for den skyld den brasilianske liga, der baller noget. Ja, yeah, I guess. Hvor han gør komplet omvendt. Skulle man tro. Ja, yeah, jeg ved det heller ikke det helt, men der har været så mange. Meget, ja, præcis. Vi har så mange. Ikke, jeg kan godt sende en af dem dernede. Vi elsker bare at lave et tweet, og det sker bare. Er Thiago Silva stadig på landsholdet? Eller er han retired for landsholdet? Eller? Godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke, hvad man er. Jeg ved bare selv ikke. Der er så mange sender bare efterhånden. Ja. Ja. Jeg tror ikke, han er på landsholdet. Men det har jeg svært at forestille mig. Er Sancho ting noget, vi skal tage op nu, eller skal vente til, når vi når til kampen? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke. Ikke, altså... Jeg ved heller ikke, hvor meget det skal fylde. Nej. Jeg synes, det fylder ret meget. Det er ret stor ting. Ja, men det er bare, nu er det bare sket så mange gange med Sancho, det må kraftigt også ligge på ham. Det er jo, hvad det... Nå, men jeg tænker bare sådan, hvad fremtiden er nu så. Altså, jeg sådan, kan ikke fordi... se, om han har en fremtid. Nej. Det må jeg helt ærligt sige. Det var dødstødet. Ja, og det er jo ikke fordi, altså, man kan også sige, Ten Hag har jo ikke købt ham, så han skal heller ikke bruge ham. Nej. Der er ikke et rigtigt pres på Ten Hag. Men det er mere med Anthony, der er et pres på ham, fordi han trods alt har købt ham. Selvfølgelig. Også fordi det, der lidt irriterer mig, da jeg har set mange United-fans kritisere Ten Hag for ikke at få det meste ud af Sancho. Det var sådan, det er der ikke nogen træner i United, der har gjort. Det er jo ikke kun Ten Hag. Nej. Det er jo, Sancho har jo ikke på noget tidspunkt performet i United. Og der kom bare en tråd frem med mængden af artikler med Sancho. Trænet dårligt, sovet over sig. Han har virkelig store problemer med at stå op. Ja. Altså, hans søvn er helt fucked. Ja. Han kommer for sent til træninger, han kommer for sent til møder. Og det her, det er fucking Manchester United. Præcis. Det gør du ikke. Han gjorde det også i Dortmund, vel og mærket. Ja. Hvor det også havde konsekvenser. Det var også bare lidt dårligt timing, så var det blevet en video, som var deres træningsvideo eller andet. Hvor der bare sådan, i baggrunden, der kan du se Sancho, så skal de tage armbøjninger. Hvor han bare lige gør sådan noget hurtigt. Ja. Det var lidt dårligt timing også. Det er lidt skidt. Det hjælper bare ikke, når du ikke performer på banen. Nej. Fordi der har også altid været snak omkring, at Hazard var useriøs, og ikke tog træningen seriøst. Og spise lidt det, han havde lyst til. Men der blev aldrig snakket om det i Chelsea, fordi han var konsekvent vores bedste spiller. Jeg kan huske det præcis samme med Damien Doye i FCK. Ja. Det var jo, det var Sancho. Han så over sig nærmest hver dag. Og så gik han ind og blev Superliga-topscorer. Så alle i FCK var sådan, ja, fair nok. Ja, så kan du respektere lidt mere, fordi når jamen, så længe du performer, det er jo sådan set det vigtigste. Men Sancho har, altså hans gode kampe i United trøje kan tælles på en hånd, føler jeg. Det er fandme ikke mange. Hvis der overhovedet er en hånd. Ja. Er der en hånd? Altså, det er så få. Måske Liverpool hjemme, gange. Der var en score. Ja. Sidste eller forrige sæson, eller hvad fanden det var. Det er sådan lige det eneste, jeg sådan tænker. Der er virkelig ikke mange lige gode momenter. City ude, hvor de stadig tabte kampen, tror jeg. Ja. Men han scorer han til 1-0. Jo, det er rigtigt. Ja. Men ja. Jamen, det er skræmmende, men... Ja, jeg ved bare heller ikke, om det er den...
smarteste ting, at Ten Hag gør, og jeg ved godt, han bliver spurgt ind til det, men der føler jeg også, at der burde han måske også... Men det kan også bare være, at han er blevet træt af Sancho. Jeg ved det ikke. Ja, det, jeg tror også, der må have været mere i det. Fordi hvis ellers han så vil han bare sige taktisk oversager. Bum, ja. Så er den lukket. Ja. Det må også være frustrerende for Ten Hag at have en spiller, der i hans øjne ikke gør det, der kræves. Ikke tager det seriøst. Og så konstant skulle blive spurgt af pressen. Hvorfor har du ikke valgt ham? Som om det er hans skyld. Ja. Så kan jeg da godt forstå, at man siger sådan lidt. Også fordi, bro, det er fordi, han er fucking ass. Ja, og det er også bare, det kommer lige efter et nederlag. Hvis du er efter en sejr, så tror jeg ikke, det havde fyldt så meget jo. Nej, altså, men det er mere sådan, man prøver at finde en lappeløsning, og Anthony var dårlig, hvem kunne du have brugt? Du kunne bruge Sancho. Ja. Også bare fordi, det er også, altså i forhold til, hvordan Ten Hag snakker, det var måske også, havde noget at gøre, altså han kunne, der var mange ting, han sagde under den preskonference i hvert fald, som man godt kunne høre sådan, at han måske lige var et helt rigtigt sted til at skulle snakke om de forskellige ting. Ja, enig. Så. Det er slet det, fordi jeg synes, som du også siger, Jake, at det var efter et nederlag, og det var efter en kamp, hvor man igen ikke spillede godt. Det er efter en sæson på 4 kampe nu. Ikke har spillet overbevisende i nogen af dem. Nej. Altså, det er det samme. Det er det også derfor, at der bliver... Altså, så som Pochettino også. Altså, fordi vi har jo heller ikke haft en eneste overbevisende kamp, udover det værste hold i ligaen. Mm. Så folk vil jo altid være kritiske og stille spørgsmålstegn. Så kigger du på Tottenham. Ja. Spiller godt fodbold. Hvor mange spørgsmål er der omkring Kulusevski? Præcis. Ingen. Præcis. Samme position som Sancho. Spiller nok sikkert lige så godt. Ja. Spiller bedre. Men der bliver ikke stillet spørgsmålstegn, fordi de vinder. Yes. Så det er lige meget jo. Ja. Så. Det er bare det miljø, man er i, og lige nu der er Sancho, jeg tror, en lidt dårlig situation. Ja. Jeg tror ikke, de er ikke på god fod. Jeg kan ikke se, altså hvis han vender tilbage, så giver det ikke mening, mest fordi han aldrig har været god. Ikke fordi, altså for eksempel Ronaldo, trods alt, han har kæmpe clutch og svin Ten Hag til, ja. Kunne måske komme tilbage og få en rolle, fordi han trods alt har bevist noget. Ja. Sancho har aldrig vist en skid. Nej, det er også det. Hvad kommer de reelt set til at miste? Ikke noget. Ved at Sancho ikke spiller. Det er mere det der, om så waster vi hvad? 250.000 pund om måneden. Ja. Ja. Det er jo der, den ligger. Det er jo fordi, han har så høj løn. Ja. Så føler man måske en tvang til at bruge ham. Men selvfølgelig. Især når Anthony heller ikke performer. Ja, det er måske også det, der putter mest pres på. Ja. Ja. Det er, at man ikke har nogen andre på den position, der faktisk gør det noget endnu spædere, i hvert fald over på den højre side. Præcis. Så tænker man, det er et alternativ. Ja. Men jamen, det bliver spændende at se, hvordan det udvikler sig, tror jeg. Det gør det. Men det er fandme ikke en god situation. Nej, altså, det er der har været lidt uheldig den her uge, med forskellige spillere i hvert fald. Ja. Ja. Så er det jo bare at gennemgå alle, eller de vigtigste transfers fra deadline i dag. Ja. Yeah. Kom lidt ind på det. Mere eller mindre. Må jeg lige hurtigt starte med lige at give et, nu ved jeg, at PL Show kører ugens cheers. Jeg ved ikke, om man kan køre en ugens fuck off. Jeg forstår ikke, hvad Getafe de laver. Altså en ting er, at man henter Greenwood, og man tager en chance. Det kan vi diskutere. Jeg synes, det er fucked up, men sådan er det. Men altså, de laver en engelsk Twitter-account, og virkelig sådan annoncer ham, og sådan, og går over og følger os her, og Greenwood is here, og sådan noget. Altså, de er virkelig, altså de ved, hvad de laver. De ved, de får, jamen, dem, der supporter Greenwood, er meget på lige nu. Vi supporter Greenwood full, altså through and through, og sådan noget der. Yeah. Og de, altså, de spiller spillet, som de skal, Getafe. Jeg synes så bare, det er fucking klamt. Det er, hvad de overhyper den lidt i forhold til, måske bare holde den lidt humble signing. Ja, det er nemlig det, fordi du har taget et sats på en meget udskilt spiller. Så skal du heller ikke double down. Altså, så må du være stille og rolig omkring det, og være sådan, okay, nu tager vi chancen med ham. De tager lidt pis på det hele, føler jeg. Det føler jeg lidt, de gør, også fordi så har det, der var en eller anden fra Getafe, der var ude og lave et announcement. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men han lavede et statement, et eller andet med sådan, om han er jo blevet frifundet og sådan noget. Nej, han er ikke blevet frifundet. Nej. Anden er blevet droppet. Kæmpe stor forskel. Meget stor forskel. Kæmpe stor enorm forskel på de to ting. Altså, I'm sorry, jeg er bare ude med det. Og så er det. Og så er der ikke blevet sagt mere. Nej. Jeg vil også lige kort sige omkring det der med Anthony. Der synes jeg, at det, vi ved ikke hele historien, men jeg synes, det er lidt synd, at det går meget ud over ham, hvis der ikke er sket noget, fordi der er bare blevet postet billeder af nogle sår. Det er rigtigt nok. Den bliver meget interessant at følge med i. Fordi der synes jeg, det er sådan lidt... Det der var så vildt med den Greenwood der, det var jo klart lydfilen. Ja, det var lydfilen. Alle sår på billeder og så videre, det er jo lidt whatever, føler jeg. Men det er jo ikke nok beviser. Man kan fake det. Ja. Ja. Problemet er, at nu bakker de billeder så bare lydfilen op. Ja. Så nu gør det billederne også værre. Det ja, lige præcis. Og der føler jeg sådan lidt, det er sgu lidt... Hvis han i hvert fald ikke har gjort noget, så er det sgu lidt øv for Anthony. Så det er bare, hvor fucking det. Stor bums han ligner, så... Altså sådan, så synes jeg alligevel, det er lidt øve for ham. Ja, den bliver spændende at følge med. Det er derfor, den er lidt en anden situation for mig, fordi der nemlig ikke er den der lydfil, så den vender ikke afvendt før jeg
begynder at udtale mig om det. Lige præcis. Nå, noget vi ikke skal afvente, det er transfervinduet. Jeg har en del transfers, jeg ved ikke om det er, jeg tror ikke det er alle heldigvis, men sådan, det er Premier League det her, ja, som vi ikke kommentere på, og jeg tænker, Kraus har helt sikkert masse at sige til den første. Ja. Det er Cole Palmer, ja, hentet for 40 millioner i Manchester City. CV'et lyder som følgende. Premier League mål. Kraus, hvad synes du, er en transfer? Men nu kan vi jo... Hey, det var sgu nu, vi også skulle snakke om Caicedo og alt det der. Oh ja, oh ja, altså, jeg kan... Jamen, altså, prøv at høre. Okay, let me rant. Okay, let me cook. Okay. Hvad fuck laver vi? Det er det mest håbløse transfervindue, jeg nogensinde har set. Okay? Fint nok. Vi henter nogle store navne ind, som for eksempel Caicedo og Larvi og så videre. Jeg rater dem begge to fucking højt. Men jeg fatter ikke vores transfer, vores transferstrategi. Der er ikke nogen strategi. Bro... Todd Bowley, han har kigget på en og sagt, oh, han siger, han, jeg har hørt nogen sige, han skulle vist være rimelig okay. Så lad os byde 5 milliarder kroner på ham. Oh, jeg er blevet frustreret over hver enkelt ting, der er sket. Fordi vi har et kæmpe, kæmpe, kæmpe problem. Vi har haft i sidste sæson, nok den værste sæson, jeg har set i mit liv som Chelsea-fan. Selv 15-16 var bedre. For der var faktisk sådan lidt positiv hyster her, og der kan man snakke om alle mulige andre ting. Men her, bro, altså prøv her. Det har været håbløst hele sidste sæson. Så nu tænker man, okay, nu har vi transfer, vi får Pochettino ind, my man, okay, here we go. Jeg, altså, jeg var ikke sådan super excited over det, men it is what it is, bare må støtte manageren. Og så henter vi bare den ene efter den anden, efter den tredje, efter den fjerde spiller, som jeg aldrig har hørt om før, som aldrig har præsteret på noget højt niveau, som potentielt set først bliver god om 5-6 år. Og det ved vi ikke engang, hvad han gør. Det kan også være, at han bliver pis. Hvad skal vi så bruge ham til? Så den der Cole Palmer-transfer, det var virkelig sådan nail in the coffin for mig. Ring øjet. Vi vælger at give 40 millioner for en spiller, som aldrig har haft en fuldt professionel sæson. Og fint nok, jeg synes, han ser spændende ud. Altså, det føler jeg ikke kontroversielt at sige. Jeg tror også, jeg er nogle pretty good om til at blive overskimmerød. Faktisk. Nice, Matt. Så er du ikke Garnaccio? Jo, det gjorde du faktisk. Det? Ja. Der var en anden, jeg sagde med Palmer. Det kan godt være. Men, altså, fint nok, han er spændende, han er dygtig og så videre. Men 40 millioner, altså, der er jo en grund til, at City ikke har noget problem med at lade ham gå. Det er jo fordi, de tænker, vi kan få 40 mil for en eller anden ungdomsspiller, der aldrig rigtig har spillet for os før. Han har ikke rigtig scoret Premier League-mål før og så videre. Og jeg synes bare, det har været kæmpe katastrofe fra start til slut. Fordi der er jo nogle spændende spillere, hister her, bevares. Men alt i alt, når man kigger på, at vi har et hold med så stor udskiftning, der er så mange af vores gode spillere, der er så mange af vores rutinerede spillere, der er skiftet til andre klubber. Hvorfor har vi ikke hentet mere rutineret ind? Altså, nu har jeg set journalister, der har udtalt sig noget med, om Chelsea havde en eller anden regel med, at de vil ikke signe nogen spillere over 25 år. Som om vi Leonardo DiCaprio. Altså, hvad laver vi? 26-årig James Maddison. Ifølge, det er rygter, og det er en journalist, der har udtalt det. Jeg kan ikke huske, om det var Matt Law eller sådan noget. Men går og siger... Det var Matt Law. Ja. At James Maddison var aldrig i tankerne, fordi han var over 25. Det, altså, kig, hvad han gør i Tottenham lige nu. Og det kunne jeg godt have fortalt dig, at han ville have gjort, inden sæsonen startede. Det kan han også gøre de næste 5-6 år. Ja, præcis. Altså, det er jo en spiller, som stadigvæk er ung. Og han er vel og med at allerede vise, at han fører Tottenham. Nuff said. I stedet for, så går vi ud og henter en Caicedo, som har haft en vanvittig sæson i Brighton, men det er en god sæson. Maddison har satmevis højt niveau for Leicester i en håndfuld sæsoner efterhånden. Og så Lavia igen har haft en god sæson i Southampton, men det er hans første sæson. Altså, så vil du simpelthen have, at det her hold skal ud og kæmpe med om potentielt i hvert fald top 4 og på længere sigt trofæer lige nu, eller tænker du, det først sker om 5 år? Fordi så meget tilmodet har jeg ikke. Jeg har ikke 5 år som modet til at vente på de her spil. Det føler jeg heller ikke, det er sådan Chelsea's vej. Nej, det er ikke vores DNA. Vores DNA er, at vi der er fucking kaos, men alligevel så vinder vi sgu lige et trofæ. Også fordi, at så skal der være en rød tråd. Du kan ikke købe ind til noget om 5 år ved at bruge 100 millioner på én spiller nu. Nej, præcis. Så skal du købe en spiller til 20 millioner, måske 40 millioner. Og det er jo også det, så men det køber lidt op og ned. Så hvorfor springer vi banken på en spiller som Caicedo, som igen... Er han det hele værd? Det er ikke, fordi han har præsteret super godt indtil videre. Men jeg var meget imod transferen, dengang det skete. Fordi det var så mange penge, vi kom op i. Er det ikke sådan... bare fordi, så Liverpool ikke kunne få ham? Men... Og sammen med Lavia? Jo, I guess, men det...
Take men det er jo to gode spillere. Mm. Altså, hvis inden transfervinduet, jeg havde fået at vide, at Arsenal havde signet Caicedo og Lavia, så havde jeg altså tænkt, wow. Ja. Ja, det forstår jeg godt. Men det er bare irriterende, at fordi de transfers bliver ikke bakket op af andre gode proven spillere. Det I for eksempel har gjort, så kan man snakke om Kaja for transfer, det synes jeg så også. Men det er der nok mange, der synes, at det var dumt. Men det I gør, det er, at så henter I, for det første sådan en som Timber, som okay, man er, det er en spiller, man er sådan lidt, kan han tage det til Premier League, men det I også gør, det er, at I henter Declan Rice, som har performet på verdensklasseniveau i West Ham i flere år nu. Så det er en spiller, hvor jeg kiggede på og siger, okay, man bruger 100 mil på ham. Det kan jeg sgu godt forstå, fordi han kommer ind med det samme og forbedrer holdet. Ja. Men vil Caicedo og Lavia gøre det på samme måde, og vi giver også så mange penge for dem? Jeg kan ikke helt se det på samme måde. Jeg synes bare, det virker lidt som om, at de ikke forstår, at vi har brug for kvalitetsspiller lige nu. Vi har ikke hentet det der helt store stjernenavn ind. En Kunku er den eneste måske. Han er så skadet. Det er jo så pisse uheldigt. Ja, det er fucking uheldigt. Men så henter vi en spiller som Jackson Martinez også igen som... Eller Jackson Martinez. Nej. Og I lige henter ham simpelthen. Nicholas Jackson. Jeg blev med at kalde ham Jackson Martinez. Jeg ved ikke, hvad det Nicholas Jackson. Som igen, jamen okay, han kom frem sidste sæson i Villarreal, og han skal åbenbart være vores star striker nu. Det er meget, meget, meget uambitiøst, specielt for en klub som Chelsea, som har været vant til at kæmpe med om de helt store titler hver en sæson. Det kommer vi ikke til at gøre den her sæson, som det er set ud indtil videre, specielt ikke med de transfers. Vi burde gøre det, men jeg kan ikke se det ske. Ja, hvis man kigger på, hvad I har købt for, burde I gøre det. Ja, præcis. Det men nemlig ikke, det. Hvad I har brugt pengene på. Nej, det er nemlig også det, fordi, og så kigger man igen på de her, vi har ændret 5 brasilianske talenter, som jeg aldrig hørte om i livet før. Vi har givet 25 mil for dem. Hva? Okay, vi har givet 40 mil for Cole Palmer. Hvorfor gav vi ikke 40 mil for James Maddison? Jamen, det er også... Altså, er der noget, jeg misser? Også når man bare lige har fyret, hvad, 30-35 på Madueke et år siden. Altså, minder jo fuldstændig med Cole Palmer. Ja, det er også det. Jeg forstår det ikke. Nej, ja. Hele deres transfer, du har bare... Jeg har bare fået til at rive hårdt ud på mig selv. Fordi det er pis fedt, at der bliver investeret, og vi signer spillere, men det er totalt uden strategi, og det er totalt uden idé om, hvad Chelsea rent faktisk står for, og hvad vi skal kæmpe med om lige nu. Vi er ikke sådan et, vi er ikke sådan et eller andet, altså hvis det var fx sådan Burnley, der gjorde det, så kunne man sige, men de skal også op, og de skal bygge noget op, fordi de er måske ikke det helt store hold, men altså prøv at vi Chelsea, altså der er konsekvenser for det her. Bro, altså mit, altså, min relation til alle mine venner, den, altså, jeg kan ikke sige noget nu, fordi Chelsea er bare shit. Yeah. Det er det, så folk kigger bare og tænker, haha, Crouch, Chelsea shit. Ah, tak, okay. Der, Todd Bowley, han burde lige tænke på mig der. Mit mentale helbred, det kan ikke følge med her. Jeg tror også, det er fordi, sådan, nu har man brugt på 1,5 år, eller hvad det er, 1 milliard pund, ja. Men der føler bare, og rigtig ikke, at det er gået nogen steder hen. Og så synes jeg også, der er også en, der skrev det på Twitter, hvordan har man brugt 1 milliard pund, og i de 1 milliard pund, er der ikke en, så nævner de en masse store stjerner, sådan next level, altså præcis. Vi snakker sådan noget, hvordan kan man ikke have signet Haaland, eller noget Salah, eller sådan, du ved, sådan den der, hvor man bare tænker, holy fuck, fordi Caicedo, det er en god spiller, men det er på én sæson, sådan, hvis man har brugt 1 milliard pund på sådan en kort tid, så forventer jeg, at du signer en anden spiller, som har været god i de sidste 5 sæsoner, ja. Altså Leao, præcis, Leao, ja. At det ikke er så en spiller, der er blevet hentet ind, og så synes jeg også bare, det der med, at man har brugt 1 milliard pund, og jeg har stadig ikke nogen striker, hvor jeg tænker, en Harry Kane? Ja. Hvorfor har man ikke hentet sådan noget derind? For de penge der. Ja. I har så mange spillere, men I har stadig ikke bredde. Hvor mange forsvarsspillere har I tilbage? Ja, for når vi Thiago Silva, vi har Cowell, Badia Shield, vi har De Zazi. Men hvor mange er aktive lige nu kan spille? Badia Shield er stadig på vej tilbage fra skade. Det er så bare i forhold til det niveau, I har sådan er hentet nogle af spillerne ind. Der er sådan lidt... Der kunne du godt have fundet nogen, og så er med på, at de måske ikke er de største stjerner, de største navne i Premier League, men der kunne du godt have fundet nogen i Premier League, som er Premier League proven, og putte dem ind på holdet, og så improved det. Ligesom sådan, igen, nu ved jeg godt, jeg samler det med Arsenal, fordi Arsenal fan, whatever, men ligesom Arsenal valgte at gøre det med, at de to reservespillere for City, Gabriel Jesus, Zinchenko, det kunne godt være, at de ikke ligner de største stjerner, men de går ind og improve Arsenal, sådan her. Helt enig. Og det kunne I måske også have gjort, der føler jeg ikke lige, at Cole Palmer er på Jesus og Zinchenkos niveau i forhold til sådan senior-niveau-agtigt. Nej, det er det. Der kunne man godt lige kigge lidt der. Det er nemlig det der med, at det sådan, man tænker sådan, om en Cole Palmer bliver måske god om 5 år. Nå, som jeg siger, det kan ikke vente på. Nej. I har ikke overskuddet i truppen lige nu til, at man kan gøre det. Præcis. Og specielt igen, fordi det er
Chelsea. Det er ikke sådan, man tænker, nå, men det er nogen, der har et spændende projekt. Nej, vi skal vinde noget lige nu. Den er ikke rigtig længere, det har vi altid gjort. Det skal være lige nu. Og jeg er nemlig helt enig i, og det er nok, hver gang folk har bragt den her pointe op, så er jeg fuldstændig enig. Vi har brugt så mange penge, men så kigger man, de holder os til længere. Vi stiller op med. Og I ligner stadig ikke så fire hold. Hvordan er det en trup til en halvanden milliard? Ja. Brightons trup er bedre. Ja, det synes jeg også. Det synes jeg også, er. Altså, hvordan kan vi have brugt en halvanden milliard? Og fucking Robert Sanchez er vores startermål. Ja, det er wild. Det er hvis han var vores backermål, men fint nok. Det vil jeg ikke have noget problem med. Men jeg synes, det er uambitiøst, at vi henter ham ind som vores starterkeeper. Jeg havde virkelig forventet, det var fordi, vi ville hente en anden også god lige nu, keeper. Så havde jeg da set, at I havde hentet Ryan. Præcis, igen. Og det er nemlig det. Altså, så vi henter spiller ind, som egentlig ikke rigtig gør truppen super meget bedre lige nu. Måske gør de om 5 år, men det kan vi sgu ikke vide. Og det kan vi bruge til ingenting lige nu. Og vi kan potentielt heller ikke bruge det til noget som helst om 5 år, fordi det kan være, de bare ender med at være shit. Er det ikke også noget med, at Pochettino i preseason har kørt en vis formation, og nu har han gået tilbage til noget tremands lige pludselig, eller et eller andet? Er der ikke noget med det også? Og der tænker jeg bare i forhold til sådan strategien i, hvad vil man køre, sådan spillestil, eller hvad, altså hvad er planen? Jeg kan sige så meget, efter at have set 4 kampe, så ved jeg ikke, hvad spillestil er. Jeg ved ikke rigtigt. Udover at Vend på Reece James kommer tilbage på skade. Ja, det er rigtigt. Vend på den ene kamp, han kommer tilbage, hvor vi kukker, og så bliver han skadet igen. Ja. Jeg synes, at det har været meget uambitiøst, og ja, alt det der med vores taktik, det kan vi også komme ind på, når vi snakker kampen og så videre, men det er bare... By the way, det her det er kun den første trend, for vi er inde på. Undskyld, så vi skal nok snart høre det. Ja, ja. Det var mere, fordi jeg havde lige brug for at komme ud med alle frustrationer omkring hele transfervinduet. Fordi det er fair. Det har været, for mit vedkommende, det har været en katastrofe fra start til slut. We have been there, 100%. Ja, lige præcis. Og for et par år siden, så det er fint. Kræft at komme med frustration. Vi skal ud med det, og så kan folk også... Ja. Og I er også kommet af med en masse spillere, selvfølgelig. Ja. Og Arsenal er kommet af med en del. Blandt andet Nuno Tavares, der er taget til Nottingham Forest, yes. Altså fået købt ind på deadline i dag. Så har vi en stor handel, og det er altså Matheus Nunes, der er taget fra Wolves til Manchester City. Mm. Yeah. Og Citys transfervindue, da jeg lavede min prediction, var jeg ikke rigtig imponeret. Og er fuldstændig blown away over, hvad de har gjort den sidste måned af transfervinduet. De har virkelig, virkelig steppet op. Det har de. Nå, men de har jo netop gået ind nu og faktisk sådan forstærket med ben endnu mere, gjort den endnu bredere. Det er en next level ball carrier, der bare passer godt ind i sådan et Pep-system, så de har fået fart ind i form af Doku selvfølgelig. Ja. Ikke fordi jeg tror på ham til at skal lave vanvittigt mange mål, nej. Men der er jo mindst noget fart, som gør dem mere sådan uforudsigelige. I stedet, bare, et nyt kort i stedet for, at det ikke bare skal være ball carry det hele, og så spille den ind. Så er der Aston Villa, de har jo lidt været tvunget til, med noget skade, at skulle lege Langley fra FC Barcelona. Ja, den er jeg sgu godt nok gang på ned over. Nej, jeg synes heller ikke, han er ret god. Og det viser han heller ikke i Tottenham. Nu røg Diego Carlos også ud skadet mod Liverpool. Ja. Så det er 2 nye forspillere, der skal til at spille derinde med Pau Torres også. Yes. Ja. Så, det er spændende. Ja, den her er fed og spændende. Jeg ved ikke, hvor meget succes det kommer til at give. Jeg tror, alle kommer til at kigge på den. Og det er altså Ansu Fati, der er taget fra FC Barcelona til Brighton. Det er ret cool. Bra. Hvad er det for en værd, vi lever i? Nummer 10 på Barcelona tager lige til Brighton. Ja. Det, imagine cool, manden i et koma for 3 år siden, han vågnede op nu sådan, okay. Ja. Spiller Messi i Brighton. Det er præcis, det er nemlig det, vil jeg tænke jo. Nummer 10. Det er ret wild. Det er selvfølgelig en mand, der har været utrolig pladet skader. Aldrig ramt det niveau endnu, som mange tror, han kan nå. Desværre. Men hvis der er en, jeg føler, der kan hjælpe ham, så er det godt nok bare de Serbi. Mm. Ja. Så, men hvordan vil de så spille, hvis Mitoma er derude? Jeg tror, det er til Europa. Få noget bredt ind. Ja. Det tænker jeg trods alt. Han er bare sådan lidt en god joker, fordi... Ja, det er sådan lidt et sats, men jeg føler ikke, det vil ødelægge Brighton for meget, hvis han ikke ender med at blive god. Nej, det er også det. Det er lidt win-win, føler jeg, for alle. Også fordi det er jo sådan, på nogle punkter selvfølgelig også bare et stort navn, men jeg føler alligevel bare, at der er ikke nogen, der rigtig forventer. Der er ikke så meget pres. Jeg føler også, at til Brighton, så er der ikke rigtig pres på dig. Nej. Altså bare Billy Gilmore. Ja. Der er ikke så meget pres, men så kan han bolle den ud i det rigtige system, og uden presse udefra. Yes. Også fordi de køber jo heller ikke vanvittigt stort den. Heller ikke. Det er sådan, selv Evan Ferguson har et prisskel på 120. Hvis de sælger ham. Mm. Men han har ikke et prisskæld i Brighton på 120. Nope. Så han spiller bare uden det der pres der. Ja. Jamen, så vandt Vinicius vel også den debat. Ja. Ja. Ja, det må man sige. Vini, han tager dobbelt. Nogen, der måske ikke har taget dobbelt på den her, synes jeg ikke, og det tror jeg ikke rigtig ret mange kan synes, det er United, der har lånt Region i Tottenham. Det fatter jeg ikke ret meget af. Det er mig. Det virker, altså, den der Cucurella... Jeg havde faktisk oprigtigt sådan tænkt, færdig giver mening, hvis han får den rigtige træner i det rigtige system.
trods alt årets spiller i Brighton under Graham Potter, så han er ikke helt håbløs. Jeg synes, han er håbløs. Men jeg synes også, han er blevet håbløs. Hvad? Ja, han er blevet håbløs. Yeah. Hvis du årets spiller i Brighton, har du tydeligvis kunne eller andet. Mm. Og så ryger du til Chelsea, som, hvor ikke nogen passer ind. Ja. Der er ikke sket, alt bliver ødelagt i Chelsea. Jeg tror også, Cucurella havde været en mere spændende sag, ja. Fordi Reguilón er sådan en, jeg har givet lidt op på. Mm. Men jeg tror stadig, at Cucurella kan blive en baller. Ja, okay. Hvis han får det rigtige skifte. I det rigtige skifte, ja. Måske tilbage til Brighton. I mister nok i stupid arm på et eller andet tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Men ja, den forventer jeg ikke ret meget. Du mister ham næste sæson, at Chelsea byder 80 mil. Præcis. True. Let's go. Luke Shaw's skade, jeg ved ikke, hvor lang den er, men... Er det ikke noget med, de siger 3 måneder? Jeg hørte også november, så det vil give mening. Ja. Nå, det her, og det... Igen, det står i rækkefølge, så det er ikke min skyld, United. Men fucking Johnny Evans. var det ikke 8 år siden... De opgav på ham, fordi han var for dårlig. Ja, det var 8 år siden, han havde sin sidste United-kamp, mener de sagde i weekenden. Og nu spiller han mod Arsenal. Ja. Yeah. I Premier League. Han kommer nok sammen til at starte Maguire næste kamp. Og... Gør han ikke det? Nej. No tror du ikke? Tror du Martinez er ikke skadet? Han er på landsholdslejr. Og de er sådan, der kom men ud. Men gik jo ud. Nej, men de har allerede meldt ud. Han er ikke skadet. Så alle United-fans er sådan, hvorfor fanden gik han ud? Fordi de allerede, han er på Argentina og chiller. Alt er godt. What the damn hell? Ja, jeg ved det okay. Så han må ikke spille, jeg gider ikke være her længere. Han må ikke spille med. Jeg går ud fra, han havde noget ømhed eller et eller andet. Ja, jeg synes også, når man når derud, hvor det er Johnny Evans, der er med på sådan, bredde og så videre, vi er uheldige med skader, men der må være andre alternativer at hente ind i stedet for en Johnny Evans. Det er jo også lidt det, fordi... Skulle man da tro? Altså, især fordi, det, nu har folk jo set med Financial Fair Play, du kan jo lege alt og alle. Åbenbart. Der må da være nogen, du kunne lege. Ja. Ja. Som ikke er ham. Long live. Gå og køb. Rob Holding for Emil. Det er rigtigt. Men ærligt, ja. Ja, der er ærligt, United Rob fan. Rob Holding havde været bedre end Johnny Evans. Det havde det. Han er fra Manchester. Han. Ja, er han, sådan, han er Manchester fan. Ja, det er rigtigt, det er han. Manchester fan. Manchester han er bare fan af Manchester. Jeg tror, han er Manchester United fan. Det er ret sikkert. Okay. Jeg går også ud fra, jeg tror ikke, han er City. Jeg ved det ikke. Nå. Jeg ved ikke, om han er City fan. Han er i hvert fald endelig ude til Chelsea, at det er Callum Hudson-Odoi. Så altså Forest. Åh, det er vildt. Prøv at tænke på 4 år siden kunne vi have fået 80 mil frem for Bayern, eller hvad var det? Noget af den stil. Ja, I afviste jo Bayern på, jeg tror det 60 mil. Ja, det var i hvert fald et stort bud. Ja, det fortryder man nok nu, for det var 5 mil Forrest gav. Ja. Man spiller med noget potentiale. Altså. Men jeg kan lide det. Ja, det kan jeg også. Jeg synes det er fedt, og jeg kan rigtig godt lide ham. Så jeg håber for alle i hvert fald, at Joe bare... Når man bare... kan kigge på Elanga-bolden, kan man også tænke, at sådan noget kan vel gøre det samme? Mm. Formentlig. Nå. True. Så har vi noget... Hvem er Louis Flower? Fra hvad? Chelsea. Præcis, det er derfor, jeg springer over. For fuck's sake. Det var sjovt, når en Chelsea-fan også bare... Hvordan sagde man hans efternavn? Som en blomst. Nej, flower. Bare flower. Ja. Du må egentlig bare sige en af dig. Det er det, jeg aldrig hørt om. Ja, en her, vi heller ikke har hørt så meget om. Måske se dem lidt FIFA, hvis det er. Og det er Nicolas Dominguez, der er taget fra Bologna til Nottingham Forest. Swap med Remo Frauler. Ja. Frøler. Han skulle vist være ret spændende. Okay. Det skal vi ikke bruge meget tid på, for det næste, den er lidt mere spændende. Don Domingo, eller hvad siger du, han hed? Nej, Nicolas Dominguez. Don Domingo. Ikke Don Domingo. Den næste er lidt mere spændende. Måske også lidt unødvendig. Fordi man kan sige, at det mangler andre steder. Og det er Ryan Gravenberg, der er taget til Liverpool. Yes, fra FC Bayern München, hvor han altså nok får lidt mere spilletid, end han kunne blive lovet i Bayern. Det kan jeg godt lide. Synes det kunne nok. Det er okay. Ja, jeg synes faktisk, Liverpool har haft et også godt vindue, sådan... Når man tænker, at man tager alting i kontekst. Men den sekser der, den er der stadig. De midterforsvarer er der stadig. Yeah. Skal de har købt 3 8'er. Ja, ja, ja. Og de har altså Curtis Jones, de har Harvey Elliott, og de har også fået McAllister, de har fået Soboslai. Skal de også have Gravenberg? Eller er det bare, fordi han var til rådighed? Hvis Palinja kan tage til Bayern, kan han også tage til Liverpool. Mm. Det er det, de mangler. Mm. That's true. Men var det ikke et højere beløb, Palinja? Jo, selvfølgelig. Jo, yeah. Langt højere. Mm. Jeg kan godt... Jeg synes, jeg synes, det er cool nok, så har man lidt, lidt flere ting at gå op med på midtbanen. Så får de den der, sådan, som de også havde for nogle år siden, hvor de har lidt flere muligheder på den midtbane, hvor Ronaldo må svare der, osv. Men jo, de mangler der stadig noget sekser. Nu, det ligner jo ikke, at Endo som sådan er helt trustworthy nu. Ikke altså, nu, nej. I hvert fald ikke til at være starter. Men jeg så faktisk lige fun fact omkring Endo, at han åbenbart i Japan har et ugeligt show, eller et eller andet, jeg tror, han laver online, eller whatever, hvor han analyserer sin egen kampe, hvordan han spiller, og sådan studerer spillet. What? Ja. Det må have været en kort analyse, han lavede den anden dag. Ja, det er også det, jeg tænker sådan. Men han skulle åbenbart i mange år have lavet det, hvor han kigger tilbage på sin kampe, og så viser en analyse af den. Fuck, hvor fedt. Ja, fedt nok. Okay, kæmpe chef. Ja. Så har vi en, som United-fan synes, han er chef, for han har kæmpet meget for at komme dertil, og alligevel har det taget 2 måneder.
det er Amrabat, der er taget fra Fiorentina til United på lån. En 10 millioner låneaftale, vel og mærket. Jeg har aldrig hørt noget lignende. Hvem betaler 10 millioner for en Lions-spiller? Vi gav 11 mil for Lajoie Felix i et halvt år. Det var sindssygt. Men jeg tror måske, det er fordi januar. Ja. Og det er Jaw Felix. Og fordi vi er Chelsea. Og fordi det er Jaw Felix. Ja, okay, det. Men stadigvæk. Har de en købsoption på Amrabat? Tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvordan det skal der være. Var det sådan 15 eller 20 eller sådan noget? Jo, jeg går også ud fra, at den er så høj, fordi de bare forventer, at de køber ham. Ja. Og det er sådan noget financial fair play. Det lød bare helt sindssygt. Ja. Men han fik endelig sit skift igennem. Igen, fuldstændig useriøst, United venter så lang tid. De har jo hele tiden vidst, de skulle have ham. Og jeg snakker med min lillebror om det, og altså, han var frustreret, og jeg sagde, at jeg havde været pissed, hvis jeg var United-fan. Fordi Amrabat var jo bare oplagt at hente for United. Så i stedet for, at du køber ham tidligt, han får preseason med, og man formentlig kan spille bedre i de fire kampe, de gør den og så videre, så køber du ham lige når transfer skal til at lukke. Mm. Og nu kommer der til at være sådan, nå, men okay, men nu er der landsholdspause og sådan noget. Altså, så kommer han først til at spille. Fuck, jeg har været pisse, hvis jeg er United-fan. Ja. Ja, det er, lidt, det, er det samme Liverpool-fans gik igennem med Lavia, hvorfor de aldrig fik ham. Ja, true. Venter og venter og venter. United vidste bare godt, de fik ham, så de pressede den så lang tid. Og det er jo bare glæser os ind i en nutshell. Det er pisse useriøst, at de har ventet så lang tid, men meget strykt, de har hentet ham. Ja, synes jeg. Tottenham. Jeg har heller ikke set ham sådan siden VM. Så jeg ved nej, ikke, det, sådan alle lever på den der Mbappe-tackling der. Selvfølgelig. Nå, så har vi Tottenham. De har været Forest og hentet Brennan Johnson. Mm-hmm. For 5 millioner. Ja. Mm. Den eneste transfer, der blev predicted rigtigt faktisk. Synes du? Det er rigtigt, ja. Ja, ja. Ja, fordi hvad, du sagde Cucurella. Ja, jeg sagde også Rapolin røg til Liverpool. Nå, er det ja. Hvad var du sagde? Jeg tror, jeg sagde Sancho til Chelsea eller sådan noget. Oh, nice. Men ja, jeg sagde også Cucurella til United. Ja, og så, ja, Brendan Johnson tog sig til Tottenham. 45 mil det ikke for en backup i Forest. Ja. Det er jo, jeg skal ikke snakke, jeg er Chelsea-fan, men altså, det viser altså for mig bare, hvor markedet står den dag i dag. 45 mil for Brendan Johnson. Det er altså, meget, men han er også en god spiller. Han er fin spiller. Mm. Men han er hurtig. Det er jo så sjovt, fordi Tottenham gav også været 50 mil for Richarlison, som heller ikke rigtig slog igennem. Eller som ikke, altså som også skulle være en backup. Og alligevel så formår de finesse Madison, altså for 40. Men, men han er da ret ung, Brennan Johnson, ikke? Ja, jeg siger 23. Jeg siger 26. Men det er mest, det mest bare for at være different. Ja. For jeg har ingen idé. Han er 22. Okay. Jeg er tæt på. Så, jamen der er måske også altså det der med at få en ny engelsk ind, som er ung, og få bygget lidt på med ham. Jeg don't know. Ja. Han er fra Wales. Så engelsk tekst tæller ikke engang. Damn. Er han det? Ja. Så er han jo finished. Det vil jeg også mene. Mm. Ja. Ja, åbenbart. Der står, nå. Okay. Der står han er Freddie Nottingham. Fair. Men han er valiser. Nice. Og han er solgt nu til Tottenham. Og så hvor meget, hvor stor rolle han får, det ved jeg ikke, for nu banker Sønden jo ind som nier. Rigtig. Så måske er der ikke brug for ham. Nej. En, der ikke burde være brug for i 2023 Premier League, det er en lille Mopai, der er taget tilbage til Brentford på lån. Den giver absolut ikke nogen mening. Nej. Han er der stinkende ring, og han er en kæmpe taber. Tror du ikke bare, det er den klassiske, vi ved ikke med Tony, han kommer først tilbage med et halvt år, vi skal bare bruge en striker. Ja, så har han været der før og sådan. Ja, jo. Altså, Thomas Frank må kunne lide ham. Han slår mig bare som irriterende type. Ja. Hvor Thomas Frank godt kan lide de lidt mere flinke typer. Enig. True. Nå, så er der Rob Holding. Det blev ikke Luton. Det blev Palace. Ja. For ingenting nærmest. Igen, Arsenal er bare dårligt til at sælge. Det er vi. Meget vildt, at man ikke kan få mere for en spiller, der har spillet rigtig mange. Også fordi vi har bare, altså vi har ventet hele tiden. Vi har hele tiden vidst, at han skulle væk. Ja. Og så venter vi til deadline dag og får stadig ikke noget for ham. Nej, hvor hvis andre venter til deadline dag, Forest, hvor det er langt mere for dem. Mm. Præcis. Enig. Ja, det er forhåbentlig. Jeg ved ikke, om det er en del af det også, at trust the process, at det er længden, når vi så sælger, før vi rent faktisk har noget for dem. I don't know, for nu tager Pepe nok også til Besiktas, for ingenting. Ja. Så Forrest igen på spillet, de hentede Vlacho Dimos i Benfica, så det er altså både ham af Turner og Vlacho Dimos. Ja. Og så Arsenal igen fik udlånt Lokonga til Luton. Ja. Mm. Jeg havde håbet på Burnley. Tænker også, de kunne bruge noget med en company og sådan noget der. Det endte ikke med. Og så er der mere ud. Så er der Cancelo, altså ud af Premier League. Cancelo tager til Barca. Yes. Greenwood er taget til Getafe. Yes. Mm. Pretty much det i forhold. Ja, Mads Bæk Sørensen tager til Midtjylland. Ja. Rigtig. I har udlånt Bustov til Sunderland. Ja, Bustov. Og jeg solgte Madsen, har jeg ikke? Han står ikke lige på listen. Nej, Madsen, han beholdt vi. Han beholdt ham. Okay. Der var jo sådan en rygte, om vi ville sælge ham deadline day. Og der var jeg også lidt, okay, nu stopper I. Men det er 30 mil for en mand, ikke nogen ved, hvem er. Jeg vil også sige, altså det har været et godt salg, men når vi har altså brug for en venstreback, der er bedre end Cucurella, så kan jeg godt lide, at Madsen har en mulighed. Ja, okay.
Ja. Men Burst og udlån til Sunderland kan godt lide. Okay, så prøver jeg ellers bare lige at flyve lidt igennem. AGF har solgt Thomas Christensen til Udinese for et vanvittigt stort beløb. Ja. Og lige nu der er jeg i Serie A, hvor der også er en udtransfer, der er meget sjov. Der har vi Leonardo Bonucci, der er taget til Union Berlin. Ja, det er crazy. Den kan jeg nu meget godt lide. Jeg elsker det. Et fed transfer. Enig? Enig. Så er vi nede i Ligue 1. Der er ikke det store... Jo, Kasper Schmeichel, han er på vej i hvert fald til... Anderlecht. Yep. Så har vi, nu er vi nede i La Liga, hvor ja, Joao Felix er altså også taget til FC Barcelona. Det synes jeg også er fedt. Ja. Hvor han fik opfyldt sin drøm. Ja, ja, lige præcis. Vildt nok. Eller. Han fik endelig skiftet sit profilbillede til noget andet end Chelsea. Ja. På Twitter. Ja. Og ja, så selvfølgelig den helt store Kolo Muani taget til PSG. For så nævnte vi også. Alt for mange penge. Ramos. Så det tager jo Ramos. Ja, Ramos selvfølgelig. Ja, det er fedt, så nogle spillere ikke tager til sådan noget ikke Saudi-Arabien. Ikke alt behøver at tage til Saudi. Ja. Der, der er stadig lidt charme tilbage i fodbold, det kan jeg godt lide. Ja. Men ja, Kolo Muani, også fordi PSG allerede har givet, hvad var det, 80 også for Gonzalo Ramos. Ja, som bare fuld backup, I guess. Var det vanvittigt? Ja, altså også fordi der er Ousmane Dembélé, ja. Der er Lucas Hernandez, ja. Der er Kim, nej, Kian tog til Bayern. De henter en anden sydkoreaner, har de ikke? Jo. Jo. Og så hentede de Ugarte også for fucking meget. Ja, det er rigtigt. Altså, men igen, folk er bare sådan, det er PSG, de movede godt. Præcis. Ja, ja. Men jeg kan godt lide Kolo Muani transferen. Ja. Jeg tror, han bliver vanvittig for dem. En transfer, der ikke skete, som kom ud i dag faktisk, det er, at Jobbe har afvist Liverpool. Ja. Ja. Det sørger jeg gør. Vildt nok. Yep. Især hvis han er Liverpool-fan. Han er jo kæmpe Liverpool-fan. Ja. Så. Men meget, meget ambitiøst. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er virkelig fedt. Også fordi nu har jeg tidligere været ude efter Højlund og var sådan lidt. Jeg synes, det er vildt, man skifter så tidligt til en stor klub som United. Der synes jeg, at Jeppe, han vælger Napoli, det kan godt i. Ja, jeg synes, det er fedt. Ja. Så er der en fra Tottenham, som ryger på en eller anden liste, går ud fra over floptransfers, altså en Dombele. Ja. Han er der stadig, sidder til Galler nu på en låneaftale. Ja. Og de får en købsoption, ikke at de skal, men at de må, på 15 millioner for næste år. Yes. Det er ikke så godt. Erik Bailly til Besiktas. Yep. Hvad er der ellers? Så er der selvfølgelig masse Salah-bud, der er blevet afvist til højre og venstre. Ja, den bliver den bliver ved med at være sådan lidt irriteret over, at Saudi-Arabien, eller at den klub i Saudi-Arabien, vælger at vente til efter transfer. Jamen, deres transfer slutter torsdag, gør det ikke? Men de skulle efter sine budt 217. Ja. Ja. Men Liverpool, nu skal de bare afvise. De kan ikke, når de ikke kan hente noget ind, de bliver nødt til at afvise. Også fordi, men det skal jo nok komme til januar igen, hvis det er. Ja, jo, det kan man jo selvfølgelig sige, men altså, 217 millioner pund. Jeg ved det godt, og det er det, der er så umenneskeligt. 31-årige spiller. Du kan ikke tillade dig at sige ja, du kan ikke tillade dig at sige nej. Nej, det er slet det. Men jeg havde altså gjort det. Jamen, jeg tror... Jeg havde også gjort det, især efter at kigge på Harry Kane. Jeg tror, jeg hørte Clark sige det i PL-showet. Han var også bare sådan lidt, hvor folk de fik den der teori, at sådan, hvis Liverpool lige venter lidt, altså hvis de kan byde 200, hvor fanden skulle de så ikke byde 300? Ja, det er rigtigt. Ja. Sådan, nu, de kan bruge det som argument. Transfervinduet er lukket, vi kan kende nogen, vi skal have 300 stedet for 200. Ja, Og de har jo pengene. Ja. Men overvej, hvis man kigger sådan, hvor tidligt de skete, de her transfers. Jeg gad godt på deadline dag at vide, hvad Jude Bellingham han er gået for. Han havde ikke gået for 115 mil. Nej. Han havde gået, altså, vi snakker 180, tror jeg, han er gået for. 100%. Ja. Fordi det er jo vildt, hvor meget den bare steg løbende i det transfervindue. Ja, fordi folk var mere desperate. Ja. Ja. Nå, ja, men Tyrkiet, de har vel stadig lidt tid endnu at gå efter. De har også fået Galatasaray, har fået Davinson Sanchez ind. Ja. Og ja, det er ikke de vilde transfers ellers, men ja. Nej, der er lidt snak om Rabada skal til Wolfsburg næste år. Ja, næste år. Er allerede blevet aftalt nærmest, eller et eller andet. Spændende. Yeah. Ja, jeg skulle faktisk være at sige, jeg så interviewet med ham, hvor han taler ud. Ja. Har du set det? Jeg har set et klip fra det, og så konkluderede, at det skal jeg ikke se. Okay, fordi jeg var faktisk lidt omvendt, da jeg havde set det. At jeg var sådan lidt, jeg ser ham på en lidt anden måde nu. Gør du det? Faktisk positivt. Ja. Damn. Og jeg ved godt, det klip, du nok har set, fordi det så jeg også, hvor jeg også var så lidt... Han skal også sin kæft. Men der er, jeg tror, der er mange ting, hvor jeg godt kan følge ham, og så er der nogle ting, hvor jeg sådan lidt, der skal han fuck lidt af. Ja. Til forhold til alt den her med, altså, måden han sådan behandler andre keepers på, ja, og sådan noget lignende. Jeg tror bare, der var måden han sådan snakkede på, og så videre, der var faktisk sådan, okay. Fik du sympati for ham?
ikke sympati, men jeg tror bare, jeg fik en lidt større forståelse for, hvem han er som okay. person. Jeg kan jo godt lide, at han er den type spiller, der rent faktisk går ud og siger tingene, som det er, frem for at være den her robot indelukket. Som han også siger i interviewet, han er sådan lidt, prøv at, hvis du lukker øjnene, du vil ikke kunne gætte, hvilken spiller der er, fordi alle de siger det samme. Det er samme baseret ting. Der er ingen grund til, at vi laver interviews og spiller længere, fordi de siger bare det samme lort hver gang. Den gav jeg mig også ret i. Der er jeg fuldstændig enig. Ja, meget. Forskellen er bare, at du kan godt være ærlig og sige ting, uden at være kæmpe svin omkring det. 100%. Det føler jeg bare, han er. Ja, yeah, fair. Jeg tror bare også i forhold til det med Ryan, der kommer han også bare med et argument, hvor sådan lidt, der kan jeg sgu godt forstå om, hvor han var sådan lidt, altså, hvor Matt Ryan jo gik ud og så pissede lidt på ham og sagde, at det var på grund af politiske årsager, at han stod på mål foran ham. Det synes han jo også var pisset til ham. Men det bliver der ikke snakket om. Der bliver snakket om, at han var et svin over for Matt Ryan. Ja, jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det var et godt interview, okay. sådan overall. Altså, man lærte ham godt at kende, ja. Selvfølgelig. En person, jeg godt gad at lære at kende, det er Origi. Han har taget til Forest også jo. Tilbage i Premier League. Ja. Yeah. Lidt sjovt. Ja. Yeah. Han skulle der tilbage. En mand, jeg ikke har behov for at kende, jeg tror, han er en kæmpe taber, det er Yannick Carrasco. Han har både været i Kina, og nu er han altså også endt i Saudi. Bro, han har lige, altså, han elsker penge. Han krydser den af. Ja, det gør han. Palinja fik ikke krydset sit Bayern skifte af. Nej. Det havde ellers været sindssygt. Det er sådan nogle ting, hvor jeg virkelig sådan tænker, der får vi bare ikke at se, hvordan den rigtige fodboldverden er. Ej. Altså sådan, fuck, det må være tøft. Du er dernede, du har trøjen på, du skal have taget billeder. Mm. Så skal du bare. Bestået første lægecheck. Ja. Altså, det er også bare, hvorfor lukker det 6 timer tidligere, og så er der et andet transfervindue, der lukker klokken 8, og så lukker det engelske klokken 12. Ja. Det er sgu da den samme tidszone, ja. Plus minus en. Ja. Altså, I don't get it. Ja, der har jeg sgu lidt under ham. Altså, ja. ikke fordi, at han nødvendigvis skal tilbage til Fulham, fordi Fulham er jo en fin klub, men bare mindsetet med, at hvis jeg havde stået med en anden trøje og taget billeder, virkelig sådan set frem til, fuck, jeg skal flytte til Tyskland nu, jeg skal gå her og gøre det her, spille Champions League. Mm. Altså fordi det er Bayern. Det er ikke fordi, det er Wolfsburg, han tager til. Ja. Det er Bayern München. Ja. Det er klart den største klub i Tyskland. Ja. Altså, det er jo altså, den forskel, det kommer til at gøre for din karriere. Ja. Men spørgsmålet er jo så, om han kommer bare til at skifte til januar. I hvert fald til sommer. Ja. Men jeg tænker, han ender nok i Bayern på et tidspunkt. Marta endte i Japan. Ja. Så er lige over for Iniesta. Det gør han nemlig. Og så er en mand, der er lidt utilfreds over, han ikke kom væk, og det er Damari Gray. Rimelig gerne vil have været væk, men hvor han har været henne? Hvor fanden var det, han var? Det var nærmest bekræftet, han skulle. Jeg tror også, det var Saudi. Var det det? Og så endte det med ikke rigtigt at gå hjem. Ja. Så Alex Iwobi skulle da tage til Fulham. Iwobi tage til Fulham, true, ja. Igen, Everton, hvad laver de? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det er vel en af deres sådan, mere sådan. En af deres bedre spillere. Det ligner også bare en klub. Nu rykker de bare ned. Ja. Nu har de bare opgivet. Ja. Ja, det fuldstændig. Puh, ja. Jeg synes, det er kritisk for dem. Ja. Ellers har vi meget mere. Vi har vel nævnt Wijnaldum sidste uge. Jeg tror, vi har nogen, der har været igennem det hele. Ja, heller ikke, fordi det er de største navne længere. Nej. Så, nej, det går, vi bare skal lukke træn på fronten der. Og så sige, GG's for i år. GG. Hvem synes I vandt træn for vinduet i Premier League? Arsenal. Eller City. Jeg er mere og mere på mellem. Altså, jeg har tre hold. Det er West Ham, Villa og City. Virkelig? Ja, jeg skulle lige til at sige West Ham, kunne jeg også godt over. West Ham har fandme måneder selv ud, og så få ny ind. Ja, det er bare så god balance i West. Også fordi, jeg tror også, jeg havde dem til næsten at rykke ned, fordi det var så dårligt. Ja. Men de har bare ikke panikket. De har bare gjort det i deres eget tempo. Ja. Det er derfor, jeg føler forskellen, der har været for eksempel med Amrabat. Og tyrkisk målmand, hvem end det er. Præcis. Og det Johnny Evans og sådan. Det ligner bare lidt panik. Hvor igen City. Det er sådan, at under andre. Ja. Tidligt, men den sidste måned, så har vi lignede det lidt mere panik for nogle klubber. Mm. Hvor West Ham, de havde bare styr på det. Ja. Og det overraskede mig. Op til min Premier League prediction, lige inden Premier League begyndte, hvor West Ham ikke havde lavet en eneste transfer. Ikke en. Og så går de ud og henter, altså virkelig spændende, og faktisk også proven spiller. Det kan jeg godt lide. Mm. Ja, jeg tror, jeg har haft Arsenal op i snakken, hvis vi lige havde været lidt mere heldige med den skade der. Men den eneste grund til Arsenal jo stadig er deroppe, det er også udelukkende grund af Declan Rice. Ja, Declan Rice er bare fantastisk. Ja. Jeg elsker ham. Altså, fuck, jeg gad godt have haft ham til Chelsea. Så det er derfor, Arsenal er topperen for mig, og så synes jeg også, Timber så spændende ud. Jeg synes, det er fedt at se. Jeg giver den til West Ham, fordi jeg synes, det er fedt at se, at man sælger deres klart største stjerne. Og så bare lave recruitment on point. Ja. Mega fedt. Ja, for du er ikke rigtig i tvivl. Du ved, altså, du ved World Proud for succes. Ja, sådan alvor, der viser det allerede. Ja. Og så
kudos, synes jeg altså er fed. Mm. Ja, kudos for den transfer. Ja, jeg tænkte nok, at du siger det. Så jeg kunne også godt forsvare dem. Ellers igen, Villa. Jeg holdt på Paqueta. Altså, nu ved jeg godt, der var alt det her problemer. Ja. Men det ved jeg ikke. Villa er jeg stadig... Jeg tror bare, jeg er lidt på Villa Hate Train, åbenbart. Ja, vi kommer lidt ind på, men jeg var eddermame skuffet i den her weekend. Der. Ja, det var jeg godt nok. Det var crazy. Nå, så, men yeah. Det er vel også bare det, vi skal ind til nu. Det er vel bare nogle Premier League-kampe. Hvor vi skal lige have en update på FPL. Okay. Hurtigt, jo. Skal jo leve. Jeg fik... average i den her runde var 72 point. Og jeg fik 86. Jeg fik 78. I en runde, hvor jeg igen, som vi har snakket om tidligere, selvfølgelig det der med at sige ting, og så ikke gøre det. Ja. Hvor jeg sad og overvejede kraftigt, om jeg skulle triple captain Haaland den her weekend. Den jeg jo så ikke med at gøre, som lavede et hat-trick og en assist. Kæmpe. Men det er jo så hvad det er. Nunez fik to assist, så det klager over. Så lige en Ferguson på bænken, som lavede et hat-trick. Ja. Der er lige 17 point, jeg mistede på. Hvis jeg havde fået de 17 point, i stedet for en Diaby, som fik 2 på midtbanen her, så lå jeg top 25 i Danmark. Wow. Kom igen, Matt. Ja. Ja, jeg fik 78. Stille og rolig runde. Fik Madison ind. Den lå mellem ham og Sterling og Foden hele ugen. Tror jeg er fint tilfreds med mit valg. Endte med at tage Rico Henry ind i stedet for Luke Shaw. Og han skulle have haft en assist som MPMO brand, som jeg også har. Og så giver han så efterfølgende et mål væk. så den er jeg ikke helt tilfreds med. Og så Pickford laver selvmål, mens jeg har Matt Turner på bænken, der holder clean sheet. Ja, den er altså god. Watkins er jeg på vej til at opgive. Den opgav jeg for sidste uge. Yeah. Det er vildt, at du holder på ham, synes jeg. Hvad? Hvis du holder på ham, det synes jeg er vildt. Ja, men han har bare lavet sit. Det er den første kamp, han ikke laver involvering. Altså, han ikke laver en assist. Ja, ja. Og deres kampprogram er gave. Okay. Det er virkelig godt. Men der er en ressource, der frister. Det jeg kan blære mig mest med, det er, at jeg på min stream har lavet en liga, der hedder Mats Liga, hvor der er 80 med, og jeg ligger nummer 1. Åh, oh, nice. Nice, Mats. Og i vores liga ligger nummer 3, fordi Møns fører jo. Han brugte hans... Freehead. Hans freehead, ja. Ja. Meget fornuftigt brugt. Enig. Så, ja, det var vores lille FPL op det. Var det ironisk? Eller var du ærlig? Eller var det lød bare meget ironisk. Altså, fordi han fik 89 point. Mm. Så det er ikke så slemt. Nej. Nej, det er rigtig nok. Også fordi hans gamle hold, det var meget indbyrdet, så han nok ikke givet så mange point. Nej, det var meget en trend. Og han tog trend ud, og han fik 12 point. Ja. Well, så det er det. Jeg tror ikke, det var slemt. Jeg kan godt følge ham lidt. Ja, jeg har stadig lige 3 point bag ham. Men jeg klager ikke over, at jeg fik 86 point. Når han får 89 med free hit, så har jeg stadig mit... Ja, det kan jeg ofte, ja. Nå. Ellers, masser af Premier League-kampe. Yes, sir. Der var... jingle. Nå ja, og vi skal ikke predict den her uge, så vi har faktisk ikke engang så travlt igen. Åh nej, det er faktisk rigtigt. Vi runder ikke 4 timer. Ja. Dog ikke. Dog ikke, nej. Men når vi runder, det er selvfølgelig en god gammeldags jingle, som i dag var her. Velkommen til... Premier League med Kraus, Matt og Jay. Ja, og sikke en runde. Woo! Med masser af hat-tricks, 3 styks af dem. Ja. Mm. Og nogle vilde kampe. Yes. Masser af mål, nærmest ikke nogle clean sheets. Så det har ikke været nemt, fatalist. Tænker jeg. Og skulle hive point den her runde. Men der man spiller mod Chelsea selvfølgelig. Ja, det er også uheldigt. Vi starter ikke med Chelsea. Vi starter med dem Chelsea rent faktisk godt kunne slå. Som alle kan slå. Så måske er det ikke så imponerende. Luton. Ja. De taber 2-1 til West Ham. Ja. Det er snydt for straffe, selvfølgelig. Ja. Den klassiske. Ja. Du må gøre det, hvad du... Det skifter lidt i Premier League, hvad du må og ikke må. Ja. Men West Ham, de vinder 2-1. Med Joel Andersen på tavlen. Lille dansker dunk der. True, det er faktisk dejligt. Og fedt at se Luton stadion i Premier League. Ja. Det var en fornøjelse. Ja. De sidder nærmest inde på banen. Det er rigtigt nok, men de har også lavet en del altså hvad trans ja, de har transformeringer. Altså de er, ja, og det ligner ikke Premier League stadion, og det er det jeg elsker. Nej. Altså fordi for eksempel nu møder du West Ham, der er stadion jeg hader. Ja, fordi det er sådan rigtig kommercielt. Ja, og der er også løbebane og det, nej. Præcis. Også fordi de havde det Upton Park. Så fucking fedt. Sidder nærmest inde på banen. Ja. Sindssyg stemning. Luton sidder nærmest inde på banen. Enig. Det er sådan lidt det samme med Sheffield og sådan. Det er bare fedt. Enig. Især når det er sådan nogle aftenkampe, hvor der er syg stemning. Men true. West Ham tager den. Jeg sagde 3-1 West Ham. Jeg sagde 2-1, så jeg kan lave sjov nok ikke. Men hvad? Har du 2-1 West Ham? Mm. What the fuck? Jeg havde 3-0 West Ham. Nice. Et point for Anton Mål. Ja, Bowen han fortsætter egentlig bare. Han fortsætter. Han fik godt nok tyset løs i hans løbescene. Aldrig set noget lignende. Jeg tror, han tyssede 30 sekunder. Der er han tyssede her, tyssede der, og tyssede med den anden. Med. Og det var, ja, jeg tror også noget holdt sig for ørerne, og tyssede igen. Jeg tror ikke, han kan lide løbe den. Er han bedre end Rashford? Jeg ved ikke, har I ikke set det der jo, klip? Jo, hvem fanden er der taget det op? The pitch side. Ja, det er ham, der er Newcastle-fan der, ja. Jeg mener, at Bowen er bedre end Rashford. Ja. Yeah. Godt, okay. Jeg skal bare lige se, om I var delusional. Ja, fam. Det er fint. Nå, men
Sheffield var ikke, Sheffield United var ikke bedre end Everton. De fik et kryds. Skulle måske have haft sejren, wow, hvis man en ser afslutning på den kamp. Hvis man ser det sidste, oh my fucking god. Ja. Jeg vil lige sige på forhånd, at jeg var til bryllup lørdag, så der er mange af de her kampe, jeg ikke lige fik set lørdag. Fair nok. Ja, så jeg har ikke super meget at sige om dem. Men Pickford, han... har set highlights, ja. Han, hvad? Ja, fucking crazy. Hvordan tager han dem? Ikke den, men dem? Ja. Det er bare sådan, han tænker, fuck, der er landsholdspause. Det er det sidste, man ser. Så er der landsholdspause. I hvad, 98. minut? Men det er så sjovt, fordi det er bare klassisk Pickford, at så hiver han sådan noget der frem, som sådan, wow. Ja. Hvor får han det fra? Ja, altså, fordi han er uheldig i første halvleg med selvmålet, ja. Og så hiver han den der kampafgørende redning hjem. Så fuldstændig sindssygt. Ender 2-2. Ja. Jeg havde 1-1. Nej, jeg havde 2-1 til Everton. Jeg havde 2-0 til Sheffield. Okay. Så kører vi så videre til lidt overraskende resultat. Brentford, ja, der ikke kan vinde hjemme. Nej. De spiller 2-2, de har skole på hjemmebane. Men igen 2-2 på hjemmebane, ligesom mod Tottenham. Den er gang mod Bournemouth, som kommer ind. David Brooks tilbage på tavlen først i Carabao-cupen. Det er rigtigt, ja. Og nu er Premier League efter at have vundet kampen mod Kraft. Bournemouth, de vandt ikke mod Thomas Frank og Co. Men ja. De klarer det nok. Jeg tror, de tabte sådan en ud i sidste 18 kampe på hjemmebane. Bournemouth? Ja. Ja. De chiller. Okay. De hygger sig. Eller Brentford, eller hvad mener du? Ja, Brentford. Eller Brentford, ja. Brentford, de chiller på hjemmebane. Altså, de har ikke tabt noget den sæson. Brentford. Nej, det er okay. 3 uger gjort, men stadigvæk. Og det er uden Ivan Toney. Ja, og det er også, og jeg tror også, de må tænke Brentford, for vi skal bare overleve indtil da. Hvis de kan få skrabet, ja, det pointsnit, de tager lige nu. Fantastisk gave for dem, altså. Og nu har de også fået købt lidt ind, så Mathias Jensen også på tavlen, lille dansker dunk der. Enig. Tak. Og var slet. Og ja, jeg havde 2-1 til Brentford, så lidt pissed over, der skulle komme 2-2. Så godt. Jeg havde 1-0 Brentford. Jeg troede sgu også, de ville tage den. 2-0 Brentford. Nå, den næste, der havde jeg 2-0, det var Tottenham. Den endte ikke 2-0, men tænker ikke, der er nogen, der er 9 point her. Fair play, man har predicted den. Ja, hvis man har 5-2 derude, så er du en nørd. Ja. Eller synsk. Også det. Eller weird. Det er rigtigt. Jeg sagde 2-1 Tottenham, og det er jeg glad for, fordi at, jeg er jo igen blevet svinet til i DM's. Der var en, der var meget utilfreds over, hvordan fanden jeg nogensinde kunne sige 2-2 i Tottenham. Kraftet med ringen. Selvom det var en forudsigelse, men altså. Så det er godt nok, jeg har sagt godt, til at vinde. Jeg kommer til at kun at sige Tottenham vinder nu. Fedt nok. Ja. Det virker også til at være en... Ja, det er også det meget sikkert. Men mindre du selvfølgelig kan bare komme. Er du ikke så heldig? Men det viser også bare lige så snart, at Madison ikke spiller. Lige så snart, de ikke har fysikken inde på midtbanen. Ja, præcis. Altså nu blev Højbjerg også og afvist faktisk Fulham og endelig ikke Atletico. Det virker som lidt overstået kapitel der. Det jeg ikke helt forstår med Tottenham, det er bare sådan lidt, at... Altså, nu er de røget ud til Fulham. Det er fair nok, man selvfølgelig ikke stiller det bedste hold og sådan noget der. Men der er bare den her klassiske history med Tottenham. Nå, men også fordi de ikke har noget europæisk, har de det? Nej, de har ingenting. Det er det. Så hvorfor satser man ikke på en Carabao eller FA Cup? Ja, hvis der var en af årene, hvor man skulle gøre det, så var det i hvert fald i år. Ja. Altså, jeg tror bare, det er bare lidt ærgerligt, fordi de har spillet så godt nu i Premier League, og så tænker man, okay, kan det her være sæsonen? Men så skulle man stadig have vundet den kamp på papiret. For det er Fulham, jeg tror heller ikke, Palinja spillede. Selvfølgelig, så, men stadigvæk. Ja, det var meget skuffende. Men det var ikke skuffende. De kunne så igennem Premier League. Ja. Eneste pointtab var ude til Brentford, trods alt. Præcis. Og det kan man leve med. Jeg havde 3 til Tottenham her. Ja. Men de smadrede løs. Sådan, hat-trick. Altså, Richarlison bænket, så fik man ham ind som angriberen. Madison baller den også bare rundt. Yes. Det var bare det rigtige at gøre. Pedro Porro igen, og Udochi har virkelig også han har stået godt op, ja. Han har også meldt fra til, jeg tror det var Italiens U21 ja. Landshold, så han kan blive Tottenham med landsholdspausen. Ambitiøst, det kan jeg lige. Yeah. Og Manuel Solomon får 2 assists. Ja. Også vigtigt for ham i gang. Men det er bare eddermemmende ud af Burnley. Jamen jeg skulle lige til at sige omvendt. Hold kæft, hvor var de dårlige. Burnley, de er lidt kritisk. Altså, de har faktisk skuffet mig meget. Det er lidt ligesom Everton og sådan. Det ser lidt håbløst ud. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad planen er. Nej. Det må jeg helt ærligt indrømme. Enig. Men ja, der må komme et eller andet her i landsholdspausen lige for samme. I mindste bare prøv at fokusere på, lad os ikke indkassere så mange chancer. Ja. Fordi det er eddermame vildt, hvor mange chancer de har indkasseret den Premier League sæson. Men det er også det, altså de har, ja, de har indkasseret 3 mål, 3 mål, 5 mål. Og det kunne have været mere. Det er alle 3 på hjemmebane. Ja. Skal det også lige siges. Har så også været til gode hold, har det ikke? Jo, det har været Tottenham, City og Aston Villa. Villa. Men at man alligevel ikke kan vise bedre spil. Altså, vi har set oprykker tage point fra. Men den her sæson har oprykkerne virkelig været dårlige. Det har de. Ja, det er jo, altså, det var det første point. True. Ja. Burnley Luton skulle så møde hinanden, så de så spillede en kamp mindre. Det var så det, ja. Så der havde... Og der havde været point. Pointene blev uddelt, sjovt nok. Ja. Men fair play til Tottenham lige nu. De ligner ikke et hold, der mangler Harry Kane. Oh, Chelsea ligner, at de måske mangler
Well, Harry Kane. And altså andre spillere. Rigtig meget lige pludselig. I mangler rigtig meget. I mangler måske et nyt hold. Vi mangler, ja. Det er lige klub. Ja, præcis. Det er virkelig der. Der er snart nyt EAFC. Der starter man jo altid forfra. Måske I skulle prøve det samme. Bro, jeg kommer til at tage kongen af Premier League, og så skal vi nok lige set the record straight. Vi vinder Premier League. Det kommer du snart skal tage endnu den til. Fuck se, kongerne af championship næste sæson. Ja, måske bare ikke kongerne. Nej. Men jeg havde jer til at vinde over Forest, og forventede mere af jer, blev utrolig skuffet. Ja. Det var naivt hele tiden. Det var idéforladt. Ja. Det var... Jeg så jo så sjovt nok ikke gang. Så dårligt. Nej. Det var bare langsomt. Ja. Og så når I rent faktisk fik chancer, så udnyttede dem så bare heller ikke. Fordi Jackson skal også score på hans. Den der Jackson chance er fuldstændig pinligt. Hvorfor Chilwell og Kant forstår jeg ikke? Det irriterer mig lidt, for du nævnte også før, man, det der med, at vi har spillet firebackskæde i preseason. Og bevares det preseason. Men vi så jo gode i preseason. Der var jo masser af spilglæde, og spillere, der forstod hinanden, gode kombinationer. Mm. Selv Mudrik scorede. Jeg ved det preseason. Men stadigvæk, så må man forvente, at vi tager noget med det videre. Det er ikke tager, vi ikke tager noget videre overhovedet. Så er det her med, at vi tror, at vi spiller en trebackskæde, men så Thiago Silva ud og sige, at vi spiller faktisk firebackskæde. Okay, så det du fortæller mig, det er, at hvad? Cole spiller venstre. Ja, Cole er venstre bak. Og Chilwell spiller venstre kant. Det er håbløst. Men det er jo det, der, det er jo sådan, de spiller. Det er decideret håbløst. Chilwell skal jo ikke i nærheden af den venstre kant der. Ja, så jeg synes bare, det ærger mig, fordi altså, jeg synes, vi har stadigvæk vist fine takter, og jeg er med på, at vores hold ikke er mesterskabskandidat værdigt, men det er fandme som minimum top 6 og kandidat. Og man så jo trods alt mod Liverpool, der er jo noget. Ja. Så er det bare lige med. Så hvor bliver det af? Ja. Altså, det irriterer mig. Meget frustrerende. Og også bare et irriterende tidspunkt, der kommer nu med landsholdspausen, for man sidder sådan. Ja, du gider ikke tabe den, så skal man landsholdspausen. Nej, præcis, du bare gerne ud og vinde igen. Bare gerne se mit hold spille igen næste weekend. Nu skal jeg vente 2 uger på at se, at jeg gør det op igen. Og, jamen... Også fordi nu føler jeg sådan, efter 4 runder, at I er bare lidt det samme sted som sidste sæson. Ja, det er også det, altså, der I er faktisk også oprigtigt, jeg tror, I er 12'er. Lige nu. Ja, det er faktisk godt være. Ja, så I er faktisk sådan bogstaveligt talt det samme sted. Men det er bare sådan, jeg I har 6 sejre i 2023. Vi ligger faktisk 12, fuck. Ja, 6 sejre i 2023. Er det ikke fucking crazy at tænke på? Jo, det er rimelig crazy. Ja. Fanden var det sådan en statistik med, at hver sejre i 2023 har kostet 80 millioner. Ja, præcis. Det er sådan noget fucking crazy. Og sådan, what the fuck? Er det lidt... Ja, yeah, det er meget skuffende, også fordi vores kampprogram har altså været overkommeligt. Altså, ja, det, også det er jo. Det, er jo, det ser jo nemt ud. Det, altså Liverpool, så får man lidt point med dem, så tænker jeg, fint nok, god start. Så møder man West Ham, skal vi slå. Møder Luton, skal vi slå. Gør vi, hvis vi møder Nottingham Forest, dem skal vi bank. Ja. Gør ja. Vi ikke? Ja. Vi scorer ikke engang. Og det, jeg tror, hvem tænker i løbet af den kamp, kunne se sig selv i øjnene, det var jo nærmest Thiago Silva. Ja, ham og... altså igen, jeg har kun set highlights, men... Føler også, Enzo er lidt den eneste, der prøver. Ja, Enzo også, fordi han mister heller ikke rigtig bolden, og han prøver også at få den frem. Ja. Jeg synes igen ikke, Caicedo gør ret meget. Nej. Han erobrer faktisk en fin bold, men igen, så giver han også et mål. Det altså, er svært. Jeg er med enig. Så ja, der er mange spørgsmål. Ja. Ikke så mange svar. Nej. Og så synes jeg også, det er mærkeligt, at på sådan en efterfølgende, så bliver sådan som Mudryk bliver kritiseret, når han er den, der får sådan 12 minutter eller 10 minutter per kamp. Hvor han starter stadig. Det er bare igen. Det er bare, han er bare den nemme offer. Jamen det er han, men det er jo også, fordi han ikke viser noget, når han rent faktisk er en. Men jeg synes også... Men jeg synes, det er unfair at dømme spillere ud fra sådan 10 minutter per kamp, hvor det havde været færdigt, hvis han har startet lige så mange kampe. Stirling eller whatever gjorde sidste sæson, hvor de ikke gjorde en skide 3-5 kampe. Hvorfor fanden får Mudryk så ikke 3 kampe? Jeg synes også, det er ærgerligt, at han ikke får lov til at bare starte en kamp. Altså, og så bare se, hvad han kan, når han faktisk er klar for start. Ja. Men sådan er det. Ja. Vi shit. Nu har jeg landsholdspausen til det. Måske tænke lidt. Ja. Og komme ud igen. Jeres kampprogram fortsætter med at være overkommeligt. Ja, lige indtil vi rammer ind i det der oktober. Ja, så bliver det slemt. Men det er også derfor, jeg har sådan noget, det er nu, vi skal bygge momentum. Nemlig. Og så kan vi se, hvad der sker til den tid. Men ikke imponerende. Nej, det var imponerende med Palace. For endelig Esse på tavlen. Og... jeg sprang en del over, du sprang lige to kampe over, kamp jeg var sådan lige, hvor du henne, Jake. Jeg havde lige scrollet uden at se det. Sorry, vi har City. Det var også overkommeligt. Ja. Kører stille og roligt Fulham over 5-1. Haalands første hat-trick den her sæson. Yes. Første er mange. Ja, formentlig. 100%. Ja. Arkees mål skal selvfølgelig aldrig tælle, men jeg kan ikke bruge meget energi på det. Jeg blev så fordi det er ikke engang en debat. Nej. Det er bare sådan, ja. Men det er bare en fejl. Det er lidt det, man kommer tilbage til igen, at VAR er til for at fange de clear and obvious fejl. Men det gør den ikke. Den har, de har i stedet for travlt med at uddele røde kort på de steder, hvor der ikke skal være røde kort. Ja. Ja.
Du kan godt mærke, der er ikke nogen i Varerud med, der har spillet en fodboldkamp i deres liv. Nej. Hvis de ikke flytter offside på den der. I hvert fald slet ikke været målmand. Hans dive blev forsinket lige nu. Ja, fordi okay, literally bevæger sig. Det er ikke fordi han prøver at gå væk eller noget. Han går efter bolden. Selvfølgelig er der offside 10 ud af 10 gange. Ja. Det er de sidder håbløst. De har vundet kampen lige meget hvad. Det havde de. Jeg havde 2-0 til Jeg havde 3-0 til det. Ja. Jeg havde 4-0. Hvilket jeg synes er lidt whack, at jeg ikke får point for at gætte, hvor meget de vinder med. Ja, det var faktisk det begge, han sagde. Så er der stedet for en, der vil få et point for at sige 5-1 til Fulham, for eksempel. Ja. Så altså, jeg ved, at du bliver belønnet for sejren, men alligevel, det vil du ikke få et hvis point for. Hvis vi en dag laver noget på vores, så tilføjer vi den. Det skal vi. Hvis du predicter sådan, vinder margin, ja, så, så skal og der og over 2,5 og bygge vedmål. Okay, så vi laver vores egen oddssid. Ja, for mindre øje, fucking genialt. Ja. Nice. Vi kører videre, så har vi så Brighton Newcastle, der leverede en fed, fed kamp. Yes, sir. Hvor Brighton altså kører Newcastle over, der får deres tredje nederlag i streg. Ja. Yeah. Går ind til landsholdspausen med knap så meget selvtillid. Yep. Og en lidt måske lidt shaky af de hav. Fordi det er bare heller ikke set godt ud. Sådan, du ved godt, det er Liverpool, det er City, det er Brighton, det er svært. Ja. Mm. Men det har fandme været ringe. Stadig vil du ikke bare tage point fra nogen. Ja, så Liverpool især. Ja. Skal de jo vinde. Den skal vinde. Man i overtal. Og her var de blev bare kørt rundt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med den midtbane fra første kamp til det her. Der er ikke noget. Nej, nej. Det første halve time var fint. Og så derefter så gik det bare nedad for, for Newcastle. Det er meget, meget skuffende, fordi jeg synes virkelig, på papiret er deres midtbane fuldstændig vanvittig. Ja, det er det. Og så bliver de domineret af Billy Gilmore og Pascal Gross. Siger der Billy Gilmore ballede den kamp. Jeg elsker at se ham klare det godt. Ja, det elsker Billy Gilmore. Fornøjelse, og selvfølgelig Evan Ferguson til overskrifter med det... 5. eller 6. yngste hat-trick i Premier League historie. Michael Owen har lige gjort det sådan 3 gange før ham. Ja. Eller en tidligere. Så ja, jeg havde 3-2 til Brighton. Jeg havde 1-1. Så jeg håbede lige. Jeg havde 2-2. Så jeg fik lige et ekstra point. Oh. Det er virkelig godt, at jeg lavede den feature der. Tak til. Det kan jeg lige. Så er vi videre til søndag, hvor Palace møder Wolves. Yes, en kamp i England, der blev vist på TV over Liverpool Aston Villa. På Sky Sport. What the fuck? Ja, så folk i England kunne ikke se Liverpool Aston Villa. Ja, det kan vi. I stedet for så kunne de se, typisk den her var nok også federe at se. Palace vinder 3-2. Ja. SE er i gang. Yes. De er generelt lidt i gang med lidt mere offensiv fodbold. Ja. For en sejr. Jeg havde 1-1. Jeg havde 3-0 Palace. Jeg havde 2-0 Palace. Okay. Den næste, det var dominerende fra start til slut. Hvilket var imponerende, fordi det stillede uden sekser. Det er Liverpool. Det stillede uden sekser, det stillede uden Van Dijk. Ja, det er med Joe Gomez i forsvaret. Ja. Hvor er det vildt, at de bare får det til at fungere alligevel. Liverpool smadrer Villa 3-0. Ja. Og de går vundet 6-7-0. Ja, hvis jeg lyder, så... Altså, hvis Darwin han kunne ramme alt andet stolpe overlægger, kunne han godt lade flere mål. Mayonnaise. Ja, men det var slet ikke, fordi jeg kunne bruge nogle point på FPL. Nej, nej. Det finder jeg. Bare om stolpen, så den bliver selvmål, og så jeg får en assist i stedet for et mål. Det giver dig 1 point mindre. Det ene point kan være afgørende. Det er rigtigt, selvfølgelig. Ja, de kører den komfortabelt hjem. Altså fair play også til folk, der ligesom stepper op. Altså Joe Gomez i den her kamp. Ja. Kæmpe pres på ham. Ja. Gør det rigtig, rigtig godt. Og Liverpool, de vinder. Villa var så fandme også ringe. Ja. Ja. Altså igen, når jeg kigger på den Liverpool midtbane, og så tænker, det kan vi ikke gøre noget imod. De bliver bare kørt rundt. Det er ret vildt. Altså jeg må altså bare lige hurtigt sige en ting, at som det ser ud lige nu, så har jeg taget total fejl omkring Liverpool. Og jeg må bare tage hatten, når jeg siger, Jürgen Klopp, han er fucking geni. Hvordan du kan stille op med den midtbane og dominere? Og du har gjort det i altså også på mod Chelsea, stiller han op med, hvad var det, McAllister, Choboslai og Gakpo. Mm. Og det var nu er det så fået Curtis Jones ind, for han er bedre til at holde på bolden i form, i stedet for sådan en som Gakpo. Men det er jo stadig vildt, at synes, det sådan en som McGinn lignede jo bare en kegle. Ja. Du vil bare spille rundt om ham. Jamen, Choboslai ligner altså også the real deal. Ja, det gør han. Og det mål, det var satisfying, clean, og altså, man kan bare kun elske at se sådan en som ham spille fodbold. Ja, han er fandme en fornøjelse. Enig. Og han har ledet op til hans prisgældelse videre, og han ledet op til hypen. Ja. Og en kamp, der også ledet op til hypen. Jeg skal lige sige, jeg havde 2-1 Liverpool. Jeg havde 2-2. Så jeg var en gang tæt på. 3-1 Liverpool. Kom igen. Og så er vi nede til match of the week. Selvfølgelig. Som var Arsenal, der tog imod Manchester United. Yes, sir. Et af de største opgør i engelsk fodbold. Matt David, vil nogen kalde det? Matt David. Matt vil kalde det i hvert fald. Og Arsenal trak det længst, jeg tror, efter en kamp, der bare havde... alt. Mm. Drama, mål, bare drama. Ja. Altså straffe, spark egentlig også, som så blev trukket tilbage. Og i sidste ende løb Arsenal med en sejr på 3-1.
hvilket bringer dem op på 10 point inden landslagspausen, og United altså ligger på 6 point med 2 nederlag. Bevares det til de to London-klubber, Tottenham og Arsenal. Mm. Men der er i hvert fald forskellige stemninger i de forskellige klubber, som jo egentlig har det samme mål at vinde titlen. Ja. Men ja, den kamp var... Ja, det ved jeg ikke. Hvad var den? Meget kedelig. Meget taktisk. Det var to hold, der respekterede hinanden. Ja. Det var der ikke nogen tvivl om. Og de vidste lidt... Okay, Arsenal, de ved, United de er gode på omstilling. Ja. Så vi vil ikke tage for mange med frem. Især ikke, når vi så ender med indkasserer os. Præcis. Så overtænker man også i fremtiden. Og United var... afventende. Ja. Yeah. Meget... De ventede på, at de kunne slå omstillingen. De havde en gameplan, og det var at lære os at have den, og så slår vi til. Ja. Og det lykkedes en enkelt gang. Lykkedes faktisk to. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Arsenal, det var også bare lidt omvendt valgt til tider. Ikke at presse United, så de kunne have bolden, så de ikke kunne angribe. Så det var bare sådan, det blev bare... Ja, det, jeg synes bare, det var et lavt tempo-kamp. Ja, altså det, sådan, det var det. At kampen har den afslutning, det er egentlig vildt, fordi så tænker man, at det har været helt sindssygt. Mm-hmm. Men sådan, altså hvis, jo, fra 86. minut til 112, eller hvad, nej, 102, var det jo sindssygt. Enig. Men fra 28 til 80, var det fandme kedeligt. Eller faktisk indtil Højlund kom ind, så begyndte der at skille ravage. Så kan der lige pludselig lidt. Ja. Men ja, det er også fordi i første halvleg har du det der Rashford-mål, og så Arsenal går på score lige bagefter. Så igen, lidt drama. Og så er det bare tilbage til, at det bare gik sådan lidt. Stille så resetter kampen bare igen. Ja. Men ja. Yeah. Hvor skal vi starte? Der er masser af ting at tage fat i. Vi skal selvfølgelig ind på noget Højlund. Vi skal på noget drama. Mm. Og så skal vi måske ind på det gode og dårlige ved de forskellige hold, forskellige tilgang til kampen. Jeg synes, jeg vil starte ud med at sige, at jeg synes, det er fortjent, at Arsenal vinder. Fordi det var tydeligt, at Arsenal var... altså, bare det hold, der nok ville kampen mest. Jeg føler, at når jeg kiggede på United, var det sådan lidt... de var lidt tilfredse med, hvad end der skete. Jeg føler, at Arsenal prøvede lidt på en lille bitte smule mere, men generelt var det meget skuffende. Ja, jeg tror ikke, man havde brokket sig, hvis den havde end du har gjort. Nej, jeg lå også mest til sin kurve. Okay, det havde jeg, men ikke ud fra kampen. Nej. Jeg havde været utilfreds, hvis vi havde gået ind og tænkt, ja, vi skal have en uafgjort. Mm. Også når man kigger på, hvordan vi spillede, og jeg føler, vi stadig kan spille bedre. Jeg føler stadig ikke, at Arsenal har spillet en god kamp i første 4 runder. Legit, vi har ikke spillet en god kamp endnu. Nej. Det er på en måde fedt at vide, at vi kan vinde, uden at det er kønt og nemt for den sags skyld. Ja. Han skal kæmpe sig til det. Og stadig lidt frustrerende. Problemet er bare, at som der også mange eksperter har sagt, det er, at Arsenal ligner lige nu et hold, der er i gang med title chart, eller hvad kalder man det? Altså sådan, det, de spiller som om, vi er i marts eller april, og vi skal til at vinde en titel. I skal grind nogle victories lige nu. Hvor vi lige går ud af august. Ja. Altså sådan. Mm. Men det var jo trods alt vores første kamp den her sæson, hvor Zinchenko starter, hvor Gabriel starter. Så det er jo første gang, vi stiller med det hold der, som måske bliver det fremadrettet, måske Jesus i stedet for Nketia, som vi skal køre videre med. Yes. Ja. Det går ud fra. Der kan man altså sige, når det er nyt, så er det svært. Men sidste år, der fik de bare så nemt ud. Mm. Hvor det hele kom ind, og alt var bare smukt, og vi vandt alle kampe til at starte med. Og ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Men vi vinder trods alt. Ja, og det er vi glade for. Ja, vi havde heldet og opsøgt heldet, fordi man kan sige, det er hjørnespark, vi skruer på, bliver rettet af, men det er vores 12. eller 13. hjørnespark. Det er jo nemlig det. Altså, hvor United ligger på 1 eller 2. Hvis du har 12 hjørnespark, altså, så er det også nivet at tro, at det ikke en af dem vil blive farlig. Ja, nemlig. Så. Og det var så tilfældigvis det sidste, der blev farligt, hvor Declan han får lagt den ind. Vild afslutning. Ja. Det var ikke selve afslutningen. Det var faktisk ret middelmådigt. Okay, men afslutning på kampen. Ja, vild afslutning på kampen. Ja. Og altså, det er sådan, det er fedt at kigge tilbage på, man har lavet watch-along på det, fordi det er jo det, fodbold er der for. Ja. Jeg sidder og forestiller, at jeg kan se den afslutning og bare ikke kigge på det og ikke kende lige fodbold. Det er det. Altså, der får man lige at se the raw emotions, det bringer frem i en. Specielt i sådan en stor kamp med så meget betydning. Og der er den historie mellem United og Arsenal, der er, og mellem Matt og United, selvfølgelig. Yeah. Der er en tøft folk, der kommenterer sådan på, at nu har de fundet en ny grund til at have mig, det er, at jeg jubler mere i sådan en kamp her, end da vi gjorde mod Nottingham Forest, eller whatever, hvor jeg er sådan lidt sådan, altså ja, det er en topkamp, det her jo. Altså, det er selvfølgelig så. Og det er fucking 95. minut, brother. Selvfølgelig. Nå, det er vildt. Ja. Det er det, man lever for som fan, det der. Det er ikke jeg sagde også bare, jeg havde ikke behov for en overtidsscoring. Nej. Og så får man det kraftedeme. Også bare fordi, der var ikke et gram i mig, der tænkte, vi går op og score. Sådan, det havde man sidste år. For eksempel Bournemouth og sådan noget der. Villa-kampen. Man troede det på, der kunne ske eller noget. Ja. Det gik bare så langsomt. Og så selvfølgelig, så kommer det der, Garnacho var offside. Og så, det var altså... Som der var offside på! Selvfølgelig var det det. Ja.
Jamen, I har set Twitter jo. Ja, okay, men det skal... Det er jo bare, igen, jeg tror, især nu... Mange nu gør det for bait interactions. Ja, folk vil jo gerne have opmærksomhed. Ja. Det er jo sådan, det er. Ja, og det er lidt trist, men the game's the game. Ja, ja. Altså, men nej, fordi det er ikke engang Twitter. Okay, Ten Hag. Yeah. Det er fucking Ten Hag også. Okay. Men det var også point. Mærkeligt. Fair point. Det forstår jeg ikke noget af. Altså, fordi... er det et barn, jeg ser på, som er 10 år, eller er det Manchester United's træner? Jeg ved det ikke. Det der preskonferens, det var pinligt at se. Jeg ved heller ikke lige, hvad der er sket. Nej. Han var meget utilfreds i hvert fald. Ja. Og jeg lavede en video på Malmö's kanal om det. Jeg har endda også fået ros United fans, der også synes, at det var pinligt at se på. Mm. Det siger en del, ja, når mig og United fans er enige. Men det, er det ikke bare... Ja, det er selvfølgelig ret i. Er det ikke bare en presset mand? Altså, når man er en presset mand, så finder man på undskyldninger. Altså, bare det lige i kampens hede. Det må være det. Nej, men det er også bare sådan, jeg forstår... For eksempel sådan en Højland-situation-episoden, hvor Gabriel holder fat i ham. Ja. Den forstår jeg, du tager op. Ja. Fordi der er man så lidt, hvad fanden skete der her? Mm. Men at du siger, at der ikke er offside, når der er blevet lavet et system, som nok skal vise det. Ja, ja. Det er bare, det er op på et helt, det er over Jürgen Klopp-niveau. Jeg er meget tæt på at sige det. Ja, det forstår jeg godt. Jeg synes også, at han skal ud og brokse over den, hvor du virkelig bare kan se det tydeligt, den offside. Der er ikke rigtig mere at snakke om. Nej, en offside. Ja. Jeg har også set United fans brugt over. Det er ikke passet, at der skal være offside, når det kun er 1 millimeter. Men du har lige sagt, at det er en millimeter. Nu er det selvfølgeligvis mere end en millimeter. Ja. Men selv hvis der var en millimeter, en offside er en offside. Hvor der skal ikke være offside, når der er offside. Altså, what the fuck? Nej, det er lidt underligt. Men jeg kan godt forstå, at det er ærgerligt, fordi der ikke bliver fløjtet for offside. Ja, det gør det lidt ekstra slemt, at man når at se hele jubelscenen og sådan noget. Det er frustrerende. Især når det andet hold også ender med at score. Også det, ja, når det så ender, som det gør. Så I get it. Yeah. Men apropos Højlund, tror jeg godt, vi hurtigt kan blive enige om, han gør rigtig fint indhop. Ja, han kom meget virkelig positivt ind og gjorde det godt. Ja. Det var, altså jeg var spændt. Jeg var sådan, og var lidt nervøs, da han kom ind sådan, skal bare lige passe en fucking eventyr. Ja. Han kommer ind og scorer. Og jeg synes faktisk, han gjorde det virkelig godt. Kom ind og gjorde en forskel. Ja. Altså han skal starte næste kamp i stedet for Martial. Synes jeg ikke, der er nogen tvivl om. Ja, enig. Synes jeg, United blev bare meget sjovere at se på, da han kom ind. Det har selvfølgelig noget at gøre med, at danskere gerne vil se holdet spille. Ja, men det var alligevel mere frisk og mere nyt, og sådan, han tilbød også mere. Mere udfordrende, kommer ind og prøver at komme forbi Gabriel. Jeg synes ikke, der var straffespark, men... Jeg skulle lige til at spørge om, I synes, nej, overhovedet, det synes jeg overhovedet ikke, der. Det synes jeg ikke. Højlund har belæget heller ikke selv. Nej. Den har været trend, hvis den har blevet dømt i hvert fald. Så, Jamen, jeg ved ikke, altså sådan, hvad jeg vurderer den til, fordi jeg synes, de holder meget fat i den, men hvad jeg sagde, det var bare, jeg tror bare, at dommerne har set, hvordan de har gjort det indtil videre, de to der, og så er der blevet sat en høj linje, og den fortsætter vi med. Ja. Det jeg tror. Fordi det var meget voldsomt. Altså, de holder begge to meget sådan... Ja, altså, det ene giver, den anden giver. Altså, så ser det også voldsomt ud, når det er to så store mænd på en eller 92 og 94, tror jeg. Ja, men ja, jeg tænker også, når sådan som Højlund heller ikke brokker sig af nogen af de andre, så nej, der er vel ikke så meget tvivl. Til gengæld, så var der en anden situation. Kai Havertz. Ja. Hvad siger vi der? Ja, hvis jeg efter har set den flere gange, så er jeg enig i, at der ikke er straf. Det synes jeg heller ikke. Jeg synes, det ligner lidt, at hvis jeg løber lige ud og lige kan sparke ham bag, så kan jeg godt vælge at få straf. Ja, lige lader benet hænge lidt, så han lige, du lige rammer men, ind men, i men hans men mit eneste problem med det er, jeg synes også, det er færdigt, bliver kaldt tilbage, fordi jeg kan godt se, hvorfor den skulle blive kaldt tilbage. Mm. Men det er bare en anden linje i andre kampe også. Soboslej fik straffe for nogle uger siden, hvor det var nok det samme. Der er knap nok noget kontakt, men han lader sig falde, og så er der straffe. Og så kommer der en anden uge, hvor Palace møder Arsenal, hvor Eze lader sig falde og får ikke straffe. Og nu kommer Kai Havertz og får heller ikke straffe. Ja. Så hvor er vi henne? Der er ikke en rød tråd i Premier League. Det er der ikke. Altså også fordi, hvis du kigger på Nketiah med Lindeløf, hvis han tager sig til hovedet, går den til VAR. Mm. Så er det sparket i hovedet. Ikke sikkert, der er rødt, men så bliver den kigget på. Ja. Fordi du ikke tager dig til hovedet, bliver den ikke kigget på. Yes. Hvis Havertz havde altså skabt sig lidt mere, kunne man tænke, det kan være, at han rent faktisk har ondt. Mm. Så kan det være, der er noget. Men han rejser sig bare op, yes, jeg fik straffet. Ja, så tænker man, det kan vist ikke helt passe. Ja, det går ikke, du. Ja. Du blev ikke ramt. Nej. Så det er lidt... Altså, og så begynder man, så kan man så bebrejde spillere som Bruno Fernandes, som også skabte sig igen i går, hvis det er det, der virker. Mm. Du kan have det, men det er måske det, der virker. Ja, true. Jeg synes i hvert fald bare lige med Kai Havertz, det bliver sådan lidt for, hov, jeg blev ramt, og nu falder jeg. Det blev lidt lille smule forsøgt. Også fordi det er så nemt med ham at vide, han har ikke det, der ligner selvtillid. Så han ved godt, hvis han tager det træk, så får han sikkert ikke bolden, og hvis han skyder, så scorer han sikkert ikke. Det tror han ikke selv på. Nej. Så er det nemmere at lade sig falde jo. Men det er også det, jeg tænker, at dommeren bare må have vurderet, at han kan godt løbe videre. Ja, ja, det er nemlig det. Han kan sagtens noget. Så det synes jeg sådan set var fair nok. Ja. Men, jeg fik faktisk en besked under podcasten. Jeg har faktisk skrevet, at han spillede godt og gjorde en forskel. Og så Højlund svarede, at han sikkert var, om vi sikkert var tilfredse efterfølgende med kampen. Jeg havde sådan,
Kan vide, hvad en fodboldspiller vil svare, hvis man spurgte, synes du, der er straffe på dig? Men jeg ved ikke, jeg tør ikke spørge. Kan vide, hvad der skete, hvis vi rejste til Manchester og lavede et podcast? Jeg tror, vi vil bange. Eller så tror jeg ikke, de vil tillade, at dem blev udgivet. Ja, det vil blive meget filtreret. Ja, ja, det er det. Men jeg synes, du overskud sagt det, fordi han skrev var, du var sikkert meget godt tilfreds til sidst. Og så først grin emoji, og så en trist emoji. okay. Han var lige lidt, ja, der er lidt. Det er sjovt, fordi igen, man ser dem som sådan, man ser jo bare fodboldspillere være sådan i en helt anden verden, men han er jo også bare et menneske for fanden. Han er bare sådan, han er en ung knægt, der vokser op med formentlig at have set FIFA-videoer på YouTube. Altså, det er derfor, han er så god. Ja. Han har set også ramt en crossbar, tænkte kæft, for man gør bedre. Altså, skiller, så tænkte, yes sir, yeah. I can do that. Ej, jeg synes, det var fedt indhop og fed energi, han kom med, gjorde også dem rundt om sig lidt bedre. Ja. Jeg synes, at han nu har jeg talt om noget meget, men for mig blev jeg meget mere, altså sådan, hvad kan man sige det, optimistisk omkring hans fremtid i United. Ja. Hvis det er sådan, han kan løfte niveauet. Ja, nu næste, vi kan se, det er, at han starter mod et hold, som jeg, for eksempel, de har Brighton hjemme næst. Ja. Altså sådan, ja. Hvor de er på Old Trafford. Hvordan kommer det til at være? Ja. Det glæder mig til. Men jo, jeg synes også, han viste nogle virkelig, virkelig gode ting. Og så står han altså også over for Gabriel, som er en af de større centerbacks i Premier League. Åh, nej, det var faktisk overhovedet ikke det, han skrev. Ja. Han skrev... Nej, jo, det skrev han. Okay, du var vel helt oppe at ringe. Det er fordi, jeg troede lige, at der stod, du var oppe at ringe, som om man havde set watch-along. Oh, damn, okay. Tænkte, det håber jeg næsten ikke. For der er sikkert blevet sagt ting og sager. Der er ikke skide straffe, rejse dig op, mand. Fuck off. Ja. Men, overall, ikke ufortjent, at Arsenal vinder. Opsøger heldet. Ja. Får en vigtig... Altså, det er fandme nederen at gå... Ved du, men også ud fra erfaring... Og gå til landsholdspause med et nederlag. Mm-hmm. Jamen også bare, hvis vi havde tabt til United på Emirates, det må vi. Nej, det må vi ikke. Nej. Det er bare must win. Der er den, og så er der Tottenham hjemme. Ja. Ja. Det er sådan de to must win hele året. Ja. Giv mening. Så det var dejligt nok. Og lige med Rice, baby. Yeah. Han var, apropos det, ikke? Altså sådan udover hans mål, hold kæft, han var god. Han var så god. Ja. Wow. Det skulle bare lige, det var sådan Havertz og så Rice. Det var de to, der bare skulle score det mål. Ja. Men Havertz var langt over Rice. Hvis Havertz havde scoret det mål af, jeg ved slet ikke, hvad der ville blive sagt og så videre. Nu var vi jo inde på meget, meget på Havertz, på Watch Long selvfølgelig, men vi har ikke rigtig snakket om på podcasten. Men altså, hvor lang snor bliver ved med at give ham? Efter at se Fabio Vieira, giv ham 3 år. Jeg var Vieira og har ikke niveau til championship, okay. Og nu baller han hver uge. Så jeg sådan, og det var den eneste Arteta-transfer, var sådan, Arteta, du er mærkelig, hvad ser du i ham? Han er jo tydeligvis elendig. Og nu er han bare lidt pludselig god. Okay, men Havertz har haft 3 år i Chelsea, ikke vist det. I Chelsea, bro. Ja. I lort. I har ikke et system. Bro, vi vandt Champions League med Kai Havertz. Det er flot. Og der var han sjov nok også god. Ja. Han har aldrig rigtig slået igennem. Gud, jeg husker hans allerførste kamp i Chelsea mod Brighton. Det var i vinder 3-1. Hvor jeg tror, det er hans første aktioner. Han sparker noget af sidelinjen. Han skal lave et meget simpelt sideskift. Og var det første kamp? Ja. Havertz første kamp for Chelsea. Problemet er, at jo mere vi bliver ved med at gøre det her med Havertz, jo større en scapegoat kommer han til at blive, fordi lige nu der er det fint, han har været fucking lort, men vi vinder. Vi har vundet kampen. Vi klager ikke, ja. Men når vi først, hvis vi taber på Goodison Park næste gang, og han har været shit igen, så begynder vi at være sådan, hvorfor fuck tager Tessa ham ikke ud, han er ikke god nok? Ja. Så det er sådan, at det er en ond cirkel også, men man har brugt, han skal have mere tid, okay. Synes jeg stadig. Jeg også fordi jeg har stadig ikke set ham på hans rigtige. Jeg så ham på hans rigtige plads en kamp, det var mod City. Ja. Han er ikke. Og hvis jeg har sådan, nu har jeg set lidt, når han driver bolden. Ja. Han er også venstrebenet, så det giver mening, lidt ligesom Ødegaard. Han er så meget bedre, når han skal gå fra højre til venstre side. Ja, det er. Men han er jo hele tiden i venstre side. Så hvis han fortsætter, så ryger noget af sidelinjen. Ja. Så han ligner bare, han er meget låst. Jeg tror det er der han kommer til at blive brugt. Så jeg tror ikke det har noget at gøre med at jeg har set ham en gang til på en rigtig position. Jeg tror han bliver brugt på den der Sjærgaard. Og der vil jeg sige, der tror jeg ikke på ham overhovedet. Nej. Men jeg tror på ham som angriber. Jeg synes, det var som angriber? Ja. Ikke som højrekant? Jo, det kunne jeg egentlig også godt forestille mig. For jeg vil så længe sige, han ikke ligger derude. Men igen, florerer rundt. Personen, han skal bare have en fri rolle. Han skal have en fri rolle. Han skal ikke have bolden. Men han skal ligge ud mod højre. Og specielt hvis I har, Jesus, og sætter ham ind på midten. Så synes jeg, har også givet sindssygt god mening. Og kan få et mega godt samarbejde med Jesus, ved at smide ham ud på højre kanten. Fordi de meget få positive highlights, jeg har set fra Havertz i Chelsea, det var nemlig, da han, som du også siger, kommer ud fra højre og ind i og trækker ind til venstre, fordi jeg kan lige godt sige, som det er, jeg har sagt meget negativt om Havertz, men han er nok
altså når han virkelig dribler, så er han en af de mest silky smooth spillere at se på. Mm. De elegante træk, han tager, han får til at se så let ud, når han har den der selvtid, der spiller med det. Jeg husker, det var mod Crystal Palace, tror jeg, for et par år siden, spiller vi mod dem, hvor han scorer, hvor han får bolden kanten af feltet højre side, tager træk ind til venstre, ligger den ud i modsatte hjørne. Og der tænker bare, wow, hvis han kunne gøre det der i hver anden kamp, som minimum. Men det er han jo, det er han ikke købt ind til. Han bænker jo ikke Saka eller Jesus eller en KT, for den sags skyld. Det gør han ikke. Nej, men det kan du finde, at han skulle bænke Saka. Men han skulle have... Hvad vil du så Saka den? Han skulle have den der Saka... Altså, Saka skal jo ligge på højre kanten. Mm. Så skal han skal sjovt spille Saka-rollen, men alligevel bare skubbe op. I højre side? Mod højre side. Altså der, hvor Ødegaard scorede 16-15 Premier League-mål i sidste sæson. Om altså, så er det jo så, hvor meget man kompenserer for at få Harvard til gang. Men hvis man virkelig tror på projektet, man så giver ham chancen. Jeg tror long term, der er planen stadig, at han skal være derovre på venstre siden. Det jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke se. Det fungerer simpelthen ikke. Ikke langsigtet. Men hvad fanden, vil I have Ødegaard bænket, eller Saka bænket? Jeg synes jo, altså, jeg går tilbage til, at de aldrig skulle have hentet Harvard. Men nu siger jeg bare, hvis man skal have ham til at fungere, you need to do that. Ja, venstre CM, den kommer ikke til at købe. Nej. Det tror jeg aldrig, han får succes. Men jeg køber ham heller ikke på de andre steder, fordi der er vi bedre. Man kan godt have flere spillere. Nå, ja, men i den startende elver, hvis han gerne vil have ham i startelveren, så bliver det ikke på nogle af de positioner. Saka har været shit indtil videre. Harvard spænker ham. Højre kant, let's go. Nice. Jeg håber, han kan få lidt rolle som nier, hvor han, altså for eksempel, hans rolle mod City var så god. Ja. Hvor han igen spiller op, lægger af, og så bare florerer rundt. Jo mindre han kan have bolden, jo bedre. Mm. Det der, men det er sygt at sige, at man spiller, der skal være i start. Og man har købt 70 mil. Ja, men du kan godt være god uden at have bolden for meget. Ja, selvfølgelig. Altså, kig på Benzema i hans prime. Det var bare, han kunne bare ligge derinde. Ja. Han må godt have bolden sådan lige lægge af. Jeg har ikke behov for, at han skal være med og vende og have tre berøringer. En berøring er fint. Det skal han heller ikke. Han skal ikke have den i fødderne og vende. Jeg synes en af gangene, hvor man så, at Havertz godt kunne være derover, det var, hvor han får straffespark, hvor han rent faktisk for en gang skulle prøve at drive bolden ind i feltet og true dem. Yeah. Det var, fordi han troede på sig selv der. Yeah. En lille smule. Og, og jeg tror også, at grunden til, at han ligger derover på venstresiden også, det er fordi, at vi havde mange situationer, eller i hvert fald til tider, det havde vi også omvendt, men situationer, hvor Saka netop trækker ind, og så prøver at lægge den bagerst over indlægget, og sådan kommer skruet over. Og der tror jeg, at Tettes plan er, at det er der, hvor Havertz også skal kunne ligge. Ja. Ja. Og der kunne jeg jo bedre tænke mig, at han faktisk fik Martinelli til at lave indlæggene bagerst til Havertz, der kan tage et løb om i højre side. Ja. Ja. Men det, igen, der er kun spillet, fire kampe. Ja. Jeg gider ikke dømme ham. Nej. Okay. Jo, som venstre CM indtil videre, ikke bestået. Men der er, som Martinelli selv siger, 43 forskellige formationer i en kamp. Så må det ikke, han på et eller andet tidspunkt rammer rigtigt. Ja. I don't know. Lad os se. Ja. Vi kan igen, være på det, for Tyskland. Så længe det går, så altså, i forhold til at vinde og få point. Ja. Altså 10 ud af 12 point på de første fire kampe, det er jo, okay, altså, det er jo godkendt. Ja, okay. Selvfølgelig lidt ærgerligt med den fuldhavn kamp, men det sker. Games game. Ja. Så er vi done? Ja, det er vi vel egentlig. For der er ikke nogen kamp predict. Der er ikke noget predict. Jo, landskamp. Danmark skal spille torsdag mod San Marino. Hvad bliver den? 6-0? 8-0. Okay. 1-1. Har vi også overvejet, hvis den står udgørende? Nice. Yeah, mate, har vi ikke også Finland? Søndag, er det ikke det? Der har vi Finland. Hjemme eller ude? Udebane. Sindssygt. Danmark giver os 1-0-1, hvis nogen lige ved. Og San Marino? Ja. Hvis man lige skal rense alle penge. Selvfølgelig. Jeg siger 1-1 mod Finland. Og 6-0 mod San Marino. Jeg skal lige se, hvornår på dagen det er. Det er klokken 18. Det er jo blevet offentliggjort også fra Kasper Hjulmand, at Schmeichel stadig er et år. Starten af keeper på Holland sådan noget. Ej, det er løgn. Har I ikke hørt det? Ja, jeg har set hvad? Det. Jeg søger skal godt, det Schmeichel stå? Ja. Er det folk, hvis jeg var rønne over Hermansen, ikke også? Jeg havde bare boykottet landsholdet. Er det ikke mega fedt? Sådan, altså, han har knap nok nogle klubber, og så starter han på landsholdet, hvor vi har en Champions League keeper på. Jeg så et quote tweet med en, der skrev, at Hjulmand har udtalt det her tidligere med sådan, men der skal være en konkurrencekultur. Han har sagt noget. Det, Southgate har sagt. Ja. Som også bare fucking fuld af lort. Men så er jeg sådan lidt, okay, men så alligevel melder du ud før kampen, at ham, der står uden klub, skal spille over ham, der skal spille Champions League. Yeah. Igen, og det er mod San Marino og Finland i en EM-kval. Mm. Prøv det nu bare af. Det er fuldstændig gratis. Det er så gratis lige nu. Også fordi det er jo ikke, fordi han sætter en C4-målmand. Han sætter en Champions League-målmand. Ja, præcis. Det er ikke et sats. Det er ikke et sats. Det er overhovedet ikke et sats. Det er det simpelthen ikke. Nej. Det er håbløst. Nå, ja, men jeg siger 0-0 mod Finland.
Okay, let's go. Ja. Og så siger jeg tak, fordi jeg lytter med for den her uges relevant podcast her i varmen. Håber I kunne lide nyder det gode vejr, mens det bare. Og få set en masse fodbold. Yes, sir. Og få set en masse podcast. Hvis I ikke allerede har givet os 5 stjerner på Spotify, må I gerne lige gøre det. Ja, subscribe ind på YouTube. Subscribe på vores watch along. Og så ses vi ellers bare i næste uge. Tak i de 5. Peace.